Hej alle sammen og velkommen til Ørsted Gymnasium. Jeg hedder Sofus Torndal fra 2.P, og det her det er... Jeg hedder Matti, jeg går i 2.M. Og vi er værter her på samling normalt på Ørsted Gymnasium. I dag er vi her for at fortælle lidt om Ørsted og hvordan en hverdag her på Ørsted Gymnasium er. Ja, så vi har faktisk et lille indslag omkring det her, hvordan hverdagen er på Ørsted, så se med her. Hvordan forløber en typisk dag på Ørsted Gymnasium så for jer? Altså, vi møder jo ind klokken 8, og så sidder vi lige og slapper lidt af og snakker med vores venner, inden skoledagen starter. Og så er det jo bare i gang med at lære en masse spændende ting. I jo startede her i år. Hvordan synes I, det var at starte på Ørsted Gymnasium? Det var lidt sjovt. Det var lidt sjovt. Altså, jeg kom fra en meget lille skole på omkring 300 elever, ikke? Og så kommer man til sådan en her kæmpe skole, hvor der lige pludselig er plads, og der er også plads til alt. Det er en meget multikulturel skole, altså vil jeg sige. Der er virkelig plads til alt, og det kan være i hvert fald følge min nye klasse. Hvad synes du om de gruppemiljøer, der er på Ørsted? Jeg synes, det er rigtig fedt i forhold til andre skoler, sådan, hvor det er lukkede lokaler, men så her er det sådan åbne lokaler. Vi har også Mediebyen, som er bygningen, som ligger over i Fields, som vi også har timer i, og det er super fedt at få noget variation med, hvor vi er. Det kan godt være lidt stressende, hvis du har modul, du skal skynde over i Mediebyen, men det er super fedt at være der, fordi du får lidt variation i lokaler og sådan noget. Og så er det også det er der, vi har vores kamera og studie, som vi bruger i mediefag. Dagligdagen på Ørsted, den er helt fin. Det er meget rart at komme i skole hver dag. Ja, dagligdagen den er super god, og der er meget sådan positiv energi rundt omkring på gangene og trapperne. Yes, og jeg håber, det gav et lille indblik på, hvordan hverdagen er her på OEG. Ja, og nu skal vi over til vores newsdesk, som har lidt facts fra jer omkring Ørsted, så over til dem. Og så siger vi tak til Sofus og Matti, og velkommen til Ørsted Åbent Hus. Mit navn det er Lulu. Og jeg hedder Siv. Og vi er jeres newsdesk hverdag i aften. Ja, velkommen til. Det er jo en kæmpe stor ting at skulle starte i gymnasiet, så du undrer dig måske over, hvordan det fungerer med afleveringer, lektier og fravær. Og det kan vi godt forstå, for vi har siddet i præcis samme situation som jer. Og det er lidt besværligt, indtil man fanger det. Ja, altså det foregår jo sådan, at lektierne ligger på faget site, hvor lærerne løbende lægger lektier ind og modulplaner ind. Og det varierer lidt, hvor mange altså, lektier der er, men du skal regne med, at der cirka er 1-2 timers lektier om dagen. Ja, og når det kommer til afleveringer, så kommer det også lidt an på, hvilken årgang du går på. For det foregår nemlig sådan, at du i 1. G ikke har lige så mange elevtimer som i 2. og 3. G. Præcis. Nu går vi jo i 2. G, og der har vi i hvert fald mange flere afleveringer end i 1. G. Og elevtimerne er sådan en slags guidance til, hvor lang tid din lærer forventer, at du bruger på afleveringerne. Ja, og du finder altså alle dine moduler og afleveringer inde på Lektio. Og Lektio er en hjemmeside, hvor du afleverer dine opgaver og finder ud af, hvilket lokale du skal være i. Ja, så det kan altså sagtens betale sig at give 17 kroner for en Lektio-app, for du kommer til at bruge den altså 1000 gange om dagen. Og nu skal vi tilbage til vores anchors, Sofus og Matti. Og tak til vores newsdesk. Det her med at starte på Ørsted Gymnasium, det er jo sådan lidt... Ja, det er sådan lidt spændende. Ja, hvordan var din første dag egentlig? Det er sådan lidt skræmmende. Det er lidt akavet. Det vil jeg indrømme at sige, men man lærer rigtig hurtigt folk at kende, og det bliver rigtig sjovt rigtig hurtigt. Vi har mange arrangementer på skolen, især i starten med noget introtur, introfest, vi har noget idrætsophold, højskole, og især sådan noget som byparken hedder det. Så lærer du rigtig mange mennesker at kende, nogle på din egen klasse, 2. G'er, 3. G'er, snakke lidt på tværs og sådan noget. Og så har vi selvfølgelig en tradition, som vi alle sammen kender, hedder OEG Games. Ja, OEG Games, det er jo sådan en idrætsdag, ikke ligesom alle andre skoler. Vi klæder os ud, og vi har mange sjove aktiviteter, og vi lytter til musik og sådan noget, alt muligt spændende. Så det er meget ud over det sædvanlige, og det giver virkelig sådan en bånd imellem klasser, ja. Og generelt bare på skolen. Og det ligger også samme dag som vores introfest, som også er ekstremt fed. Men først har vi faktisk lige et klip til jer omkring OEG Games, så se med her. Number one.
I'm with the vibe, with the vibe, with the vibe, with the vibe, with the vibe number two. I'm with the vibe, with the vibe, with the vibe, with the vibe, with the vibe number three. I'm with the vibe, with the vibe, with the vibe, with the vibe, with the vibe number four. Pull up your hand if you love her, then you're fashion and styling. Every time I see you, they call her all and then just a ball of humility. Don't let me hear you say, whoa. Yes, og jeg håber, det gav et lille indblik på, hvad det her OEG Games egentlig handler om. Ja, OEG Games, det var også samme dag som den her introfest, som vi nævnte tidligere, som også er super fed. Og det er vores festudvalg på skolen, der står for de her fester og stabler den på benene og gør dem til den fest, det er. Og det er vores værter, dem vil de lige snakke med om et øjeblik lige her på dit lag. Hej og velkommen til. Mit navn er Liva, og jeg går i 1. H. Ja, og mit navn er Celine, og jeg går i 2. H. Ja. Her på Ørestad, der har vi en hel masse fede fester og caféer, og bag dem, der sidder nogle super engagerede elever og er med til at planlægge dem. Og to af dem, det er Chandrine og Christoffer. Og Chandrine, du er formand, ja. Og Christoffer, du er bare et aktivt medlem. og Chandrine, for lige at få det basis på plads, hvad er det så helt præcis, I laver i OEG Events? Jamen, som du sagde, så står vi jo for festerne og caféerne. Det vil sige, til caféerne, der står vi både for at gøre klar, for at skænke ølene og sodavandene og hvad der ellers er, og for også at lukke det hele ned. Ja. Men det er utroligt sjovt. Vi har det mega fedt sammen, og vi har bare et mega fedt socialt fællesskab. Til festerne, der sørger vi kun for at sætte det hele op. Finde idéer til, hvilket tema det skal være, pyntningen og bare få det hele til at spille. Men der er ikke nogen, der står i baren. Det er nogle gamle elever, der kommer udefra, og så er det team på skolen, der rydder op, så det har vi heller intet med at gøre. Fedt. Mm. Dejligt. Og Christoffer, hvad var det, der fik dig til at melde dig ind i OEG Event? Hvad var det, ligesom, du blev tiltrukket af ved det? Ja, jeg havde lyst til at være en aktiv del af skolen. Og ligesom være en del af fællesskabet også her på skolen. Og så synes jeg blandt andet, at festudvalget det virkede ekstremt tiltrækkende. Mest fordi, at jeg godt kunne tænke mig at være en del af, altså af festerne og hjælpe med at få noget stabt på benene. Og så ledes, ikke? Dejligt. Vi er i hvert fald virkelig glade for, at I hjælper til med det. Ja. Det er vildt fedt. Og altså, synes I, det er sjovt at være med til at planlægge og indflydelse, blandt andet i forhold til temaer og oppyntning, og altså, når man står til festen og kan se det hele bare køre? Altså, det er jo altid mega fedt. Vi har brugt så lang tid inden en café eller en fest på at finde ud af, hvem der gør hvad, hvem der køber hvad, hvilke temaer der skal være. Så det er altid fedt, når det så lykkes at bare være i det til festerne. Ja. Og være en del af det, og så når folk kommer og siger, ej, det var mega fedt, den der DJ spillede, eller ej, hvor var det fedt, det der tema, fordi så føler man lidt, det er jo det, vi bidrager med. Og Chandrine, hvis du lige skal slutte af, så har vi jo lidt en speciel café i morgen, der skiller sig lidt ud. Hvad er det, den går ud på? Det er jo indsamlingscafé, og der har vi samarbejdet med alle de andre udvalg, og Danmarks Indsamling fundet en masse aktiviteter, hvor vi kan samle nogle penge ind, og så støtte Danmarks Indsamling. Der vil både være snacks, der vil være nogle skumfidus konkurrencer, der vil være noget skyde på dåsekonkurrencer og lignende. Det er mega fedt, og så sender vi selvfølgelig også håndbold, så det ikke holder folk tilbage fra caféen. Så yeah. Det er bare en almindelig café med en masse aktiviteter og samarbejde med Danmarks Indsamling. Yeah. Det, det lyder jo super sjovt, og vi glæder os begge to rigtig meget. Yeah. Vi kommer jo begge to i morgen. Dejligt. Så, så siger vi tak til Chandrine og Christoffer, og nu skal vi videre til vores Ankes. Yes, og tak til Christoffer og Chandrine, og selvfølgelig vores værter. Altså, Ørsted har nogle meget specielle fester. Vi har nogle forskellige temaer hver gang med noget iPod Battle, introfest, gala og sådan noget Hawaii-fest og sådan noget. Hvordan vil du sige, festkulturen er her? Jamen, festkulturen er jo her. Er jo super fed. Altså, vi har dem jo nede i idrætssalen, vores kæmpe idrætssal, og det er super fedt. Vi danser, vi skaber bånd på tværs af klasser, og selvfølgelig drikker vi også en lille smule alkohol. Og det er en super fed aften hver gang.
Altså... Det er 100%. Man lærer rigtig mange mennesker at kende, snakker med en masse mennesker, man selvfølgelig har mødt til OEG Games eller noget i den stil. Ja, og også bare din klasse, så hænger man ud med dem og holder måske lidt forfester. Det skaber super fede bånd. Vi har faktisk en lille video af festerne her, så se med her. Festerne på Ørestad, de er jo de er fantastiske. Vi har et pisse skæg hver gang, og der er en hel masse forskellige mennesker, og det her er skægt. Der er også vagter, altså ind til festerne, og til går og holder øje med folk og ser folk opføre sig om. Men der er også lærer ind til festerne, altså en god lærer, som har et tæt forhold til eleverne, som ligesom føler, man har en autoritær voksen og at gå til, hvis man har problemer. Jeg er også med i eventudvalget, og der har jeg også nogle gange meldt mig til festerne, hvor jeg står i bar. Og det er bare mega hyggeligt, og man lærer nogle helt nye mennesker at kende. Jamen, Ørestads fester, det er jo det nemmeste. Altså, det er jo bare... Vi har bare den mest stabile gymnasium. Ja. Der var nogle super fede klip fra en af vores herre fede fester, og især fra Hawaii-festen var der lidt klip af. Og nu har vi så nogle rapporter, som har fanget en person herude, som vil give deres oplevelse her på Ørestad. Så se med her. Hej, jeg står sammen med Christoffer fra 1.M, og han har valgt musiklinjen A. Kan du fortælle mig lidt om den? Ja, så vi taler ret meget om noder og musikteori på den her linje. Vi skal også spille på nogle instrumenter og gå igennem nogle forskellige genrer inden for musik. Og hvad har du fået dig til at vælge den her linje, nu hvor det er musik på A? Musik har fyldt ret meget i mit liv. Min far, han var bassist. Og min faster, hun spiller på harpe. Så ja. Og hvad har du fået, hvad er det allerfedeste på den her linje? Det er nok de der genre, vi beskæftiger os med. Som for eksempel noget, jeg glæder mig rigtig meget til. Det er næste år, hvor det er, vi skal lave noget med hiphop og lave vores, eget, vores egen rap. Okay, mange tak, Christoffer. Og jeg håber, at du har... overtalt nogle musikalske elever til at vælge Ørestad. Ja, og tak til Tobias. Som du hører, er festerne jo efterhånden blevet et højdepunkt af en tradition her på Ørestad Gymnasium. Og traditioner, dem har vi jo rigtig mange af. Det har vi i hvert fald. Og udover festerne og caféerne, er der jo selvfølgelig vognture, bogstavsmiddag, blåbogsture og de famøse OEG Games. Alle sammen er med til at skabe et rigtig godt sammenhold for klasserne. Præcis, og det er i hvert fald nogle virkelig sjove ting. Og ligesom det første møde, man har med traditionerne, det er i starten af 1.G, hvor man skal på introtur. Og på introturen, der er du afsted med din grundforløbsklasse, og her bliver jeg altså rystet godt sammen. Ja, altså på min introtur var der i hvert fald virkelig sjovt underød ræs, og der var det hele rystet sammen, og der var natteløb, og det var altså skidehyggeligt. Ja, jeg husker i hvert fald også min introtur som noget virkelig sjovt. Og en anden ting, vi jo også er fælles om her på IG, det er kantinen. Så vi skal over til et indslag om netop kantinen. Jeg ved, at du rigtig godt kan lide kantinen. Så det her, det er kantinen på OEG, og vi vil høre faktisk, hvad de synes om den. Hvad synes I om kantinen? Vi ser, når vi ser det i slutningen af eller i starten af 4'eren. Så, man, så har vi kørt en time. Hvad synes du om Ørestads kantine? Jeg synes, vi har en fantastisk lækker salat. Okay. Ja. Jeg er helt vild med kål og rullefrugt og ting. Stort set hver dag kan jeg fikke det. Kantinen på Ørestad, jeg synes egentlig, den er pissegod for at være helt ærlig. Altså, vi har dagens ret og en masse andre lækre ting, som jeg synes, der gør den i hvert fald lidt mere spændende end andre. Hvad synes du om kantinen på OEG? Jamen, jeg synes, det er vildt fedt, at kantinen den, ændrer deres udvalg hver uge. Og så er det også rigtig fedt, at vi kan se på alle skærmene, hvad det er dejligt ved, hvis man kan planlægge, hvornår man har tænkt sig at købe mad i kantinen. Ja, har du hørt om den Instagram, der anmelder maden? Ja, det føler jeg også, at det er meget rart, at man før, man skifter, når man køber frokost lige ved, hvad det er, hvad nede og hvor godt det er. Ja, tak. På Ørestad Gymnasium har man nemlig en Instagram-profil, der anmelder dagens ret hver dag fra 1 til 10. Så hvis du gerne vil gå på Ørestad Gymnasium, er kantinen i hvert fald ikke noget, der skuffer. Vi kilder alle de rigtige steder, ikke? Altså.
mega fedt indslag om kantinen. Og Lulu, jeg ved jo, at du rigtig godt kan lide at gå i kantinen. Jeg elsker at gå i kantinen, og det er altså det fedeste at komme hen på skolen om morgenen, og så kan man få en varm kaffe og en bolle med smør. Og derudover så er frokosten altid rigtig god, og der er noget for enhver smag. Ja, og også selvom du er vegetar, for der er nemlig en salatbar hver dag. Og du kan også have din mad med og varme den i tekøkkenet på første sal. Ja, der er nemlig både mikroovn og elkedel, så du kan også være lidt miljøvenlig og varme dine rester derhjemme. Præcis. Og nu skal vi over til vores værter, Celine og Liva. Og hej igen. Vi sidder her sammen med kvalitetschef og lærer på skolen, Dennis. Velkommen til. Tak. Ja, og Dennis, nu kan jeg selv huske fra sidste år, da jeg var til besøgsdag, at noget af det første, jeg lagde mærke til ved Ørsted, det er de her åbne klasselokaler, vi kan se, og så trappen og bare generelt arkitekturen. Mm. Hvad er tanken bag det? Altså, tanken er jo, at det skal give nogle muligheder for lærerne til at vælge det læringsrum, der passer bedst til det stof, som eleverne skal lære. Er det bedst at lave i gruppearbejde? Er det bedst at lave inde i klasselokaler? Har vi behov for tavle eller projekter? Så derfor er skolen bygget med forskellige læringsrum, som skulle give forskellige muligheder. Det stiller selvfølgelig også krav til eleverne, at vi kan fungere sammen i det her frie rum. Ja, og derudover, at vi jo har den her flotte arkitektur på skolen, som også er med til at give et godt læringsmiljø, så arbejder vi jo ud over det, altså digitalt. Vi har jo ikke rigtig nogen bøger og arbejder på computeren. Altså, hvordan foregår det? Altså, det er jo en ting, at man ikke har bøger, og at eleverne har et site til alle hold, hvor de kan følge med i, hvad har vi lavet, hvad skal vi lave, hvad er lektionen, hvad var målet med det, og hvordan skal jeg arbejde med stoffet. Så det er jo igen en mulighed for at bruge det digitale til at finde det bedste læringsrum. Ikke? Nogle gange så kan det være, at det er bedre, at eleven arbejder selv med stoffet, og så bruger vi ligesom det digitale som platform til det. Andre gange er det gruppearbejde, nogle gange så er det inde i et almindeligt klasselokale, som alle kender det. Så jeg tænker egentlig med, at vi bruger det digitale til at bruge det på en optimal måde, så vi kan få mest læring, så lærerne har flere muligheder for at designe det gode læringsrum i forhold til det stof, som I skal lære. Ja, det virker i hvert fald super godt, vil jeg sige. Der er så mange, også bare det her med, at du ikke sidder inde i det samme lokale hele tiden, det er virkelig fedt. Men i hvert fald tusind tak til dig, Dennis. Det var dejligt, at du gad at komme. Og vi skal videre til vores anchors. Jo, tak til vores værter og Dennis. Altså, på skolen har vi mange traditioner jo. Mm. Og et af de måske vigtigste og største traditioner, vi har på skolen, er multiforestillingen. Ja, multiforestillingen er jo ekstremt fed på Ørestad, fordi den integrerer alle slags undervisning. Altså, vi har både musik, vi har drama, vi har mediefag, og altså, det er ekstremt spændende for alle klasserne. Man kan også være backstage, hvis man har lidt sceneskræk. Det ved jeg, at du var sidste år. Ja, jeg var backstage sidste år, og det var meget fedt. Jeg synes, det var det fedeste. Der var en fest i slutningen, der var det hele, og det er sådan. Og det er også en nem måde at få point til det 130 timers pulje, som vi så snakker om senere i udsendelsen, men det er meget fedt. Og det er jo også lige om lidt, altså det ligger her den 6. til den 8. februar, og i år er det livretter, der er temaet, så det handler sådan lidt om mad og sådan noget. Så husk at købe billetter til det og komme og se det, det bliver ekstremt spændende. Ja, og vi har faktisk et lille insta omkring, hvad den hedder, multiforestilling, så se med her. Forestillingen er en begivenhed, vi har hvert eneste skoleår, og det er både for 1., 2. og 3. G'er. Og så kan man melde sig til det, man er god til. Altså hvis man gerne vil spille skuespil, kan man være med på skuespilholdet. Hvis man er god til at spille musik eller synge, kan man være med på det hold. Hvis man er god til at danse, kan man være danser i forestillingen. Vi har også et stort backstagehold, både inden for PR og lys og lyd. Og så ender det jo ud med at vise den her. Fedt at være der, fordi du lærer nye mennesker at kende. Altså, jeg har lært en kæmpe masse nye mennesker at kende, tværs over de forskellige klasser og forskellige årgange. Okay. Du spørger. Nå ja, tak til vores lille indslag. Ja.
Nu skal vi over til noget andet. Vi skal over til nogle værter, hvor der er et interview med de samfundsfaglige studieretninger. Så se med her. Ja, her på Ørestad, der har vi jo mange forskellige studieretninger. Og en af dem, man kan få, det er samfundsvidenskabelige. Og der er faktisk også en af dem, der foregår på engelsk. Og hej til Markus, der går i anden i. Har du ikke lyst til at introducere dig selv og hvad linje du går på? Jo, altså jeg hedder Markus, og jeg går i anden i, som er en samfundsfag engelsk på A-niveau, hvor vi så har fagene samfundsfag og historie på engelsk. Ja, og kan du ikke fortælle lidt, altså ja, som du selv siger, at samfundsfag og mange andre fag er på engelsk. Kan du ikke fortælle, hvordan det fungerer? Jo, altså det fungerer sådan set meget simpelt ved, at de bare, altså det er jo mange tror måske, at når man hører det på engelsk, så er det virkelig svært, og nej, det kan jeg ikke følge med i, men det er jo bare et helt almindeligt fag, som så foregår på engelsk, så man uanset om du har et højt eller lavt niveau i engelsk, så er det jo bare, man tager den derfor, hvor man er, så bliver bare bedre til engelsk, og har bare flere muligheder i forhold til at i samfundsfag bedre kunne være med i amerikansk politik og i EU, og i historie bedre kunne forstå f.eks. engelsk historie og amerikansk historie, fordi du kan analysere kilder på engelsk, ja. Så har du mange flere muligheder for at kunne dykke ned i de fag, du rent faktisk har. Men er det så sådan, at man kun kan få samfundsfag engelsk på engelsk? Nej, selvfølgelig ikke. Du kan selvfølgelig bare vælge den helt, som du gerne vil have den, også på dansk. Det er bare en ekstra mulighed, hvis man skal studere i udlandet, så er det rigtig smart, at man har den her ekstra engelsk med sig i hvert fald. Ja, og nu nævner du blandt andet det der med udlandet. Jo. Hvad hedder det? Har du nogle drømme om at komme til udlandet og bruge det her engelske aspekt, eller er det bare ren interesse, du har valgt? Jamen altså, til starten var det egentlig bare ren interesse, men så fandt jeg lidt ud af, at det kunne godt være rigtig interessant, for jeg blev rigtig glad for med engelsk, og så tænkte jeg, det kunne måske også godt være noget at komme til udlandet, så det har jeg i hvert fald planer om nu, ja. Og det kan vi synes, ja. Dejligt. Hvad hedder det? Du nævner du også lidt selv om det, men da du var i grundforløb, vidste du så før det, at det var sådan her, det var den linje, du skulle have, eller var det først noget, du fandt ud af i løbende? Det vidste jeg klart. Det var en af grundene til, at jeg også valgte Ørestad, for jeg vidste, at vi havde sådan en global profil, som virkelig bare gav os gode muligheder for at kunne dykke ned i noget mere internationalt, som jeg rigtig gerne ville fra starten af. Så det var klart en af grundene til, at jeg valgte Ørestad. Ja. Ja, men så vil vi sige mange tak til Markus fra Anneli, og nu skal vi videre til vores Angus. Ja, og tak til vores værter, og tak til Markus for at fortælle os den samfundsfaglige linje. Jeg har faktisk selv samfundsfag, jeg har samfag med dag. Og hvad er det, du har med til? Altså, jeg har den kunstneriske linje med musik af engelsk. Ja, og det er jo faktisk også en super fed linje at have. Altså, det er jo ikke mange skoler, der har sådan en mange kunstneriske linjer, som vi har her på Ørestad. Ja. Faktisk en af de eneste, der har mediefag på A. Det er kun tre skoler, der har det. Og sådan noget. Så vi har faktisk tænkt os at tage over til nogle nystesk, og som gør med nogle fun facts. Så se med her. Ja, nu hørte vi jo Markus snakke om hans studieretning, og det er jo altså sådan, at efter grundforløbet, så skal du vælge din egen studieretning. Og der er cirka fire overordnede studieretninger, som er henholdsvis kunstnerisk, sproglig, samfundsfaglig og naturvidenskabelig. Præcis. Og det, der er jo lidt særligt ved Ørestad Gymnasium, det er, at vi har en mediefag studieretning, hvor der er mediefag på A-niveau, hvilket der kun er tre skoler i Danmark, der har. Hvad tror du egentlig, der er sådan... Hvilke værdier skal man holde sig til, hvis man skal vælge sin studieretning? Jo, altså jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man går på en studieretning med nogle fag, man synes er sjove. Ellers så holder man ikke særlig længe. Så hvis man bare er engageret, så er det altså meget sjovere at gå i gymnasiet. Ja, det er så rigtigt. Nu skal vi tilbage til vores ankers. Yes, og tak til Lulu og Siv fra vores newsdesk. Ja, nu skal vi over til noget helt andet. Vi skal over til det talkshow, som vi har nede i vores idrætssal. Hvor at vores rektor Jonas, han vil præsentere lidt for os. Ja. Og generelt så vil vi også have nogle interviews om studieretninger, lidt om hvad for nogle forskellige nogen der er. Ja. Så vil vi også høre lidt om hvad skolen egentlig har at byde på. Altså vi har mange ting her på Ørestad Gymnasium, som gør os lidt specielt. Ja. Især de her kunstneriske linjer. Og så også generelt vores skoledesign med den trappe, som I kan se bag ved os. Alt muligt. De kommer til at snakke om det hele dernede. Der er vores rektor, så I kan få masser af information om skolen. Og i dag kan I for eksempel også gå rundt og kigge på forskellige studieretninger. Ovenpå ved jeg, at der er en masse sprog. Nedenunder er der noget musik og noget medie og noget designfag og alt muligt. Ja, og lige om bag ved os, der har vi også de forskellige udvalg. Så har vi jo OIG Grøn Debatudvalget, som I alle sammen kan komme hen og kigge på her på Ørestad Gymnasium. Der er jo selvfølgelig også vores samling, som vi er en del af, som vi kører lige nu faktisk, så I kan altid komme over og kigge, og hvis der er nogen, der har frie hænder, så kan I lige spørge lidt ind til det og se, hvad vi laver og sådan noget. Ja,
Og generelt så de her åbne miljøer, som er et af de, vi sidder i, det er det, Ørestad er meget kendt for. Fordi det åbner op for det her kontakt, som vi har på Ørestad, hvor alle elever ligesom ser hinanden. Og det er også det, en af vores designer meget kendt for. Ja. Så det er endnu en grund til at komme hen og gå på Ørestad. Jamen, der er jo de her glasbure, og så er der jo de gruppemiljøer. Men det ser ud til, at de er klar dernede ved talkshowsene. Men først skal vi lige se en lille DDR omkring scenen, så det får I lige her. Bag scenen på samlingen. Lige nu står jeg bagom den livestream, som I er i gang med at se. Det ser måske ikke super kompliceret ud, men tro mig, der ligger meget mere bag. Vil med? Hej med jer. Hvad sørger I for på den her livestream? Jamen, vi fungerer jo lidt som sådan en pauseskærm med værter. Ja, så vi sørger for at få brugt noget tid der, hvor der er noget tid, der skal bruges, og komme med lidt fun facts og sådan. Jeg er det, der hedder assisterende producer, som er den person, der sørger for, at kameraerne er i orden. Hvad laver I så lige nu? Lige nu der sidder vi og venter på, at vi skal have prøve, så vi skal have nogle ind i os, så vi kan høre, hvornår vi er på, men dem har vi ikke fået endnu, så det sidder vi og venter på. Lige nu hjælper jeg med at få sådan kameraerne sat på plads, så vi kan gøre klar til en øver efter frokost. Og ja, det er sådan snart ved at være done. Vi har lige sorteret nogle ledninger sådan forordnet det, og vi er snart ved at være klar til øver. Lige nu så er jeg faktisk i gang med at udfylde running order med hvad for nogle mikrofoner, der står herude. Hvad for nogle mikrofoner, der skal bruges til hvem, og hvornår det ligesom er, kan jeg så se. Har I set Anna? Fang Anna. Nu går vi hen til Anna. Hej Anna. Hej. Hvad sørger du for under hele den her livestream? Jamen jeg er producer, så det er mig, der taler til alle værterne og anker sig deres indhjers. De har sådan nogle små dem, der sidder inde i ørerne. Så trykker jeg på den her knap, og så nu kan de faktisk høre, hvad jeg siger. Og så kan jeg sige til dem, hey, I på lige om lidt, eller husk at smile lidt mere, eller give dem nogle kommentarer, ikke? Og så holder jeg styr på running orderen. Hvor jeg hele tiden skifter videre fra det ene til det andet, ikke? Jamen, jeg er jo chefen. Yes, og jeg håber, I fik noget god information omkring samlinger. Måske være en del af det en dag. Ja, og nu stiller vi om til det talkshow, som vi snakkede om før, hvor Jonas og andre elever lige vil præsentere os for skolen. Så se med her. OEG-bandet, mine damer og herrer, giv dem lige en ordentlig hånd. Mens de sidste lige så stille drysser ind, så vil jeg gerne sige rigtig hjertelig velkommen til jer, der er kommet her i aften til Ørestads åbent hus. Vi gør det lidt anderledes end andre gymnasier, hvor det kan være rektoren, der står og snakker. Her der er det stillet op som et talkshow. Det er bare 20 minutter, og så kan I gå op bagefter. Og det er også derfor, vi har de her kameraer, som måske forstyrre udsigten lidt her på forreste række. Det er fordi, det bliver live transporteret rundt, så man kan sidde derhjemme og følge med os. Og mens de lige så stille finder sig til rette dernede, så vil jeg give ordet videre til Celine. Ja, og hej. Mit navn er Celine, og jeg går i 2H her på skolen. Og det er super fedt at se så mange af jer. Vi har valgt at holde det her talkshow for at give jer, eventuelt kommende Ørestad-elever, et indblik i, hvordan det er at være elev her på skolen. Så derfor har vi inviteret rektor og to elever herop. Så hvis I lige har lyst til at introducere jer selv. Jeg hedder Jonas, jeg er rektor. Jeg hedder Karl, jeg går i 2G. Jeg hedder Clara, jeg går i 3G. Ja, og Jonas, du er jo som sagt rektor her på Ørestad Gymnasium. Hvordan vil du beskrive skolen? Jeg vil beskrive skolen på den måde, at det er en meget utraditionel bygning. Det har I sikkert lagt mærke til, da I kom ind. Vi ligner ikke ret mange andre skoler i landet, og det spiller jo en rolle for den undervisning, som vi laver på skolen, og den hverdag, som eleverne har. Det her store åbne rum, som man kommer ind i med trappen, det fylder rigtig meget, og de åbne miljøer, som man er i hver dag, det spiller en rolle for den undervisning, vi laver. Og så vil jeg beskrive det på den måde, at Ørestad Gymnasium, det er et meget, meget stort gymnasium. Vi har 1250 elever, sådan cirka, lige for tiden, og det betyder, at der er plads til rigtig mange forskellige typer af mennesker og elever på vores skole, og det er vi meget glade for.
I kan se det, når I går rundt om lidt på de forskellige etager. Der er god plads til alle typer, og det skal man nyde, når man er her. Ja, og nu nævner Jonas jo arkitekturen her på skolen, og Clara, du er jo elev, så hvilken effekt har det på undervisningen? Jamen, det har en rigtig stor effekt på undervisningen. Vi har jo de åbne læringsmiljøer, men vi har jo også de lukkede læringsmiljøer. Og de åbne læringsmiljøer, de tillader i høj grad en lidt mere gruppebaseret undervisning, hvor at der netop er behov for lidt mere initiativ fra elevens side. Og så har vi jo også de lukkede miljøer, som er meget klasseværelsebaseret, hvor at der netop er et mere lærer-elev-forhold. Og der er der i hvert fald rigtig stor koncentration og disciplin i undervisningen. Ja, og Jonas, undervisningen den foregår jo lidt specielt her på skolen. Kan du ikke fortælle folk lidt om den digitale profil, vi har? Jo, det kan jeg. Skolen her er en digital skole. Det betyder, at man har sin computer med hver dag, og vi eksperimenterer med at bruge computeren, alle de muligheder, der ligger i computeren. Vores mål er at gøre vores studenter til kritiske brugere og dygtige brugere og medskabere af alle de muligheder, som teknologien giver i 2019 og de næste mange år. Og det er noget af det, vi bruger Google Sites til hele det her Google-univers. Bruger man hver eneste dag, man får sine lektier der, man får sine arbejdsopgaver til timerne, og når man går til eksamen, så ligger hele ens materiale der. Hvis I går op og ser i design, så kan I se et eksempel på, hvordan hele eksamensmaterialet ligger inde på de sites, man bruger til hverdag. Så vi prøver at lede efter de muligheder, der er, og også være kritisk over for, hvornår skal man bruge dem, og hvornår skal man så ikke bruge dem. Yeah. Det fylder rigtig meget i vores undervisning. Ja, yeah. Og Carl, du er jo ligesom Clara elev her på skolen, og hvilken effekt har det digitale i undervisningen? Jeg synes helt klart, det har en positiv effekt. Altså det er helt utroligt dejligt, at man ikke behøver at gå rundt med en tung skoletaske, der er fyldt med bøger hele tiden. Men man bare har det hele på computeren. Og så er det også utroligt dejligt, at det hele er samlet samme sted, altså som Jonas nævner på de her slides, sites hedder det. Og så er det også utroligt dejligt, at man kan, at man kan gennemgå undervisningen i virtuelt, altså med for eksempel Quizlets og Kahoots og så videre. Ja, og Jonas, nu nævnte du jo før, at det her er en virkelig stor skole. Hvilken effekt har det? Det har den effekt, at man kunne jo godt være bange for, at man bliver væk, når der nu er så mange mennesker. Det gør man ikke. Vi arbejder rigtig meget med at få eleverne til at blive til myndige borgere og dannede mennesker. Vi bruger et begreb, som vi kalder for changemaking, altså det, at man gør en forskel for sig selv, for sine klassekammerater, for skolen, for verden i det hele taget. Det er et stort mål, og det er vi stolte af, at vi arbejder for. Og pointen her er, at vi sætter eleverne i stand til og faktisk varetage den opgave at blive til dannede mennesker og myndige borgere. Det er det, der er målet for os med at lave studenter på Ørestad. Ja, og Clara, nu siger Jonas jo changemaking, og det er et meget fint ord. Kan du ikke fortælle lidt, hvad changemaking er for dig? Jo, changemaking for mig, det går meget ud på alle de udvalg, vi har, netop udvalgslivet her på Ørestad. Jeg vil lige starte med at sige, at udvalgene, det er jo allesammen noget, hvor at det er nogle elever, der aktivt har taget initiativ til selv at gøre en forskel på en eller anden måde. I forhold til mit eget udvalg, så er jeg jo formand for OD-udvalget, som står for Operation Dagsværk. Og vi opfordrer eleverne her på Ørestad til at tage aktiv del i frivilligt arbejde på global plan. Der kan man i hvert fald se changemaking på to måder. Den første måde er, hvad jeg selv har fået ud af at være formand for et udvalg netop, at koordinere udvalget og så lede udvalget, men også, at mit udvalg vil ikke være muliggjort, hvis eleverne ikke netop tog aktiv del i frivilligt arbejde og valgte at engagere sig. Og det er jo faktisk noget, de har fået ud fra hele den her changemaking-profil, vi har på Ørestad. Ja, og Carl, nu fortæller Clara jo, at hun er formand for OD-udvalget, og du er jo med i elevrådet, så kan du ikke fortælle folk lidt om det? Jo, elevrådets opgave er jo helt klart at være elevernes talerør til lærerne og bestyrelsen, sådan så vi kan få en indflydelse på, hvad der kommer til at ske her på skolen. Og det vi laver i elevrådet, det er for eksempel sådan noget som, altså vi har fået knæer til toiletterne, så man kan hænge sin jakke der. Og vi arbejder også meget med nogle politiske ting, sådan som demonstrationer, hvis der er behov for det selvfølgelig. Ja, og
Er der andre muligheder, udover de to udvalg, som I er en del af? Ja, det er der helt klart. Vi har mange udvalg her på Ørestad. Vi har jo for eksempel OIG Grøn, som vælger at gøre, altså som bare er nogle elever, der bare godt kan lide at varetage miljøet, og så gør de netop en forskel for klimaet her på Ørestad, og vælger at gøre lidt mere til en miljøprofil. Så har vi også Filmklubben, som mødes og ser film. Ja, vi har mange udvalg. Så er der også et par stykker fra min klasse, som har dannet deres eget udvalg, som man jo også altid kan gøre. Det er debatudvalget, hvor man bare kan mødes og debattere et par emner, som man synes er spændende. Ja, det kræver jo bare, at man har en idé, og at andre har lyst til at være med på det. Men nu har vi jo hørt lidt om de udvalg, der er på skolen, og hvilken effekt bygningen har på undervisningen. Så nu kommer der en lille video om hverdag som elev her på Ørestad Gymnasium. Velkommen til Ørestad, et gymnasie præget af moderne undervisningsmetoder. Velkommen til Ørestad, et gymnasie præget af moderne undervisningsmetoder og ingen brug af fysiske bøger. Det faglige er lidt mere specielt på Ørestad. Det er sådan at vi har tre forskellige læringsmiljøer. Det faglige er lidt mere specielt på Ørestad. Det er sådan at man har tre forskellige læringsmiljøer. Og det der med de her lokaler her, det er at man faktisk har muligheden for at bevæge sig frit. For eksempel kan man gå fra den normale læring, hvor man lærer noget af ens lærer i lukket lokale, hvor man får normal læring. Og så går man over til gruppemiljøerne. Og derefter begynder at lave gruppearbejde, hvor man så arbejder med firemandsbord. Og det fungerer faktisk super fedt, fordi på den måde så har man faktisk mulighed for at gå fra noget active learning, hvor man lærer noget indlært ved behørelse, men til at så gå hen faktisk og lave noget active, hvor man så diskuterer og har mulighed for at vende emnerne med hinanden. Det sociale liv på UG synes jeg fungerer rigtig godt. Alle har et rigtig godt bånd til hinanden, og vi sørger rigtig godt meget for, at folk kan komme udenfor. Elevrådet er begyndt at lave sådan sportsaftener på en lørdag for eksempel, og vi hører, der kommer til at være mange andre ting, som lektiecaféer i weekenden, bare sociale arrangementer, hvor alle kan komme og ligesom mødes. Det vi laver i elevrådet, det er, at vi lytter til, hvad resten af eleverne på skolen gerne vil have, vi skal gøre. Og så prøver vi at lave nogle tiltag, som så kan ændre skolen, så den passer bedre til eleverne. For eksempel har vi lavet en elevlounge, fordi der var et ønske om, at der skulle være et sted på skolen, hvor man kunne hygge sammen med sine venner efter skole. Og så også bare små ting, som sådan, vi manglede et sted at hænge vores jakker, når man var på toilettet. Så vi har også fået knager på dørene og sådan noget. Så både store ting og små ting er noget, som elevrådet kan tage op, hvis det er noget resten eleverne ønsker. HIG Events arrangerer både festerne og caféerne her på skolen. Der er cirka 5 fester om året. Det varierer lidt år for år med forskellige temaer. Det kan være ravefest eller farvefest. Så har vi DJ's på hele aften, og nogle gange har vi også kunstnere ud, der har givet på nummer 1 eller 2. HIG Events er en virkelig god mulighed for at snakke med rigtig mange, og det samme til festerne og caféerne. Siger vi velkommen til vores nye gæster her. Vi har velkommen til Ørestad. Kasra fra 1. M. Og Kasra, hvis vi lige tager fat i dig til at starte med. Hvordan var det at starte i gymnasiet i forhold til, hvor du kommer fra? Jamen, jeg kommer fra Odense. Og det er det, jeg ligesom har opvokset hele mit liv. Og så flyttede min mor til København. Og så skulle jeg starte på Ørestad Gymnasium. Og jeg kendte ingen mennesker, som i ingen overhovedet på Ørestad Gymnasium. Og jeg kan godt forstå andre, fordi jeg var selv nervøs, da jeg startede. Og jeg kan godt forstå, hvis man er selv nervøs nu, at der er så mange nye elever, og der er så mange nye ansigter, man skal lære hinanden at kende på. Men at starte på Ørestad, skal man bare tage med åbne arme, fordi at jo mere du ligesom snakker med hinanden, jo nemmere bliver det. Og jeg vil sige, det er at gå på Ørestad og være en del af alle de her sociale fællesskaber, det gør også en del for at være glad her og sådan noget. Og du er ligesom anden årgang med den her nye reform. Hvordan oplevede du, at det var anderledes?
Jamen det er, at vi har jo to forløb. Vi har jo det, der hedder en grundforløbsklasse, hvor man ligesom starter de første 3 måneder. Hvor man kommer med nogen, som der også lige er startet og også er virkelig nervøse og sådan noget. Og så starter man ligesom i sin første G-klasse i den studieretning, man har valgt. For mig på at gå i en GF-klasse, det har været virkelig, virkelig godt. Det med, at man fokuserer rigtig meget i det grundforløbsklassen på at lære hinanden at kende, ligesom at skabe de sociale fællesskaber. For eksempel så havde vi en introtur, hvor vi tog ud i skoven og skulle sove i tibier. Og det kan godt lyde sådan der lidt crazy og sådan noget der, men altså man undgår virkelig ikke at lære hinanden at kende, når man sover i et telt sammen sådan helt klemt. Så det var virkelig noget, som der gjorde noget ved os. Og så synes jeg overgangen fra at man gik fra en GF-klasse, hvor man ligesom havde det her sociale forløb, til at man kom ind i en første G-klasse, var rigtig god. Ikke nok med sådan at det kan godt være lidt nederen at sige farvel til sin GF-klasse, som man ligesom er begyndt at danne social... Altså grundforløbsklasse. Ja, undskyld, ja. Grundforløbsklasse, til at danne sådan en social relation med. Men man kommer ind i en studieretningsklasse, hvor man deler de samme interesser, som andre gør. Og det, ligesom, det giver også en fordel for de elever, der starter her, fordi så har man også nogle andre at snakke med uden for sin nye studieretningsklasse. Jonas, nu har vi hørt lidt om skolens ånd, og hvordan det er at starte sådan noget, med nye mennesker, men hvad er det egentlig, der gør Ørestads Gymnasium fuldstændig specielt? Vi har 2 specielle studieretninger, som man kun får her hos os. De andre studieretninger, vi har mange, det er de samme, som man har på alle de andre gymnasier, som man kan stifte bekendtskab med der. Så dem vil jeg ikke sige så meget. Men det, der er det særlige for os, er blandt andet, at vi har en klasse, som vi begynder i år, som hedder Global Society Class, hvor man har samfundsfag på A-niveau og engelsk på A-niveau, men man bliver undervist på engelsk i de 2 fag og i historie. Og det smitter selvfølgelig af på alle de andre fag også, hvor man så arbejder rigtig meget på engelsk og med engelske tekster. Og det skal man, der skal man selvfølgelig være villig til. Det er der, man kommer på en ekstra studierejse, så vi får virkelig brugt det engelske sprog i den studieretning. Og den anden studieretning, vi udbyder, som er særligt på Ørestad Gymnasium, det er mediefag på A-niveau, og engelsk på A-niveau, det er kun os, der må udbyde den. Og det gør vi, fordi vi har et helt specielt miljø for mediefag, en lang tradition for det, I kan se med kameraerne her og oppe i bygningen og vores livestreaming. Det er sådan set faktisk også sådan, vi holder morgensamlinger. Det foregår også på skærmen med samling. Og det er de 2 helt specielle studieretninger, som man skal komme herud for at få. Ja, og Liva, du går jo på den nye mediefag A-studieretning. Ja. Og hvad fik dig til at vælge den? Altså, jeg har altid haft en sindssygt stor interesse inden for sådan noget med medier, og jeg elsker film. Så jeg tænkte bare, at det var det helt rigtige for mig at gå den retning i forhold til nogle af de andre linjer. Og det er jo så bare blevet endnu mere bekræftet i nu, hvor jeg startede på min studieretning. Også det her med, at som Kasra også nævner, man møder folk, som har de samme interesser som en selv. Blandt andet så er der en i min klasse, som er YouTuber. Det er super fedt, og så er der også en, som gerne vil arbejde med at klippe film, når han bliver ældre. Og jeg drømmer selv om at blive noget inden for noget vært eller en eller anden form inden for det. Så bare den her fælles, ligesom, den her fælles interesse for alt sådan noget, det er så dejligt endelig at opleve, nu hvor jeg kommer fra en folkeskole, hvor jeg ikke kendte nogen, der havde det på samme måde. Og din studieretning hedder mediefag A, men du har jo også normale fag. Dine normale fag, kan du mærke, at du går på studieretning mediefag A? Ja, det kan jeg. Og det er også det, der er super fedt, fordi lærerne er jo ligesom indstillet på den her studieretning. Så de tager ligesom også den vinkling på det. Blandt andet for eksempel i historie, der skal vi lave nogle film, hvor at vi ligesom bruger vores viden inden for mediefag til blandt andet at kunne... Ja, der er selvfølgelig også noget historie inden over det skal der jo være, ikke? Men vi bruger ligesom vores viden, så lærerne ligesom er med på, at det er mediefag, og det skal vi selvfølgelig udnytte. Fedt. Så ja. Og Jonas, hvis du skulle lige hurtigt give et godt råd til dem, der forhåbentlig har tænkt sig at starte her på Ørestad, hvad skulle det så være? Så skulle det være, at I skal tage det helt roligt. I skal bare vælge Ørestad Gymnasium, og så begynder I. Så har I 3 måneder, og så alle de svære valg, de bliver taget i løbet af de første 3 måneder. Og vi skal nok hjælpe jer med det og tage hånden undervejs. Fordi der er masser af søde elever, I kan møde nogle af dem i dag, og dygtige lærere, og vi ved præcis, hvad det er, der plejer at være vanskeligt. Så det er det, vi har planlagt introprogrammet med, at man får hjælp til at finde ud af, hvad er så det rigtige svar for lige præcis dig. Og så skal man tage det helt stille og roligt. Vi er en stor skole, så her er plads til alle forskellige typer, og der er også plads til dig.
Så det er det gode råd. Slap helt af og nyd aften i aften. Gå rundt og kig på vores etager og spørg og spørg og spørg. Der er omkring 150 af vores elever til stede i aften, så spørg. De vil meget gerne svare og tage fat i dem og snakke med lærerne. Ha' en god aften. Ja. Ja. Yes, og velkommen til runde 2 af vores livestream i dag. Igen, jeg hedder Matti fra 2.M. Og jeg hedder Sofus fra 2.P. Og vi fortæller lidt om hverdagen her på UIG. Fortæller lidt om, hvordan vores studieretninger er, og lidt om, hvordan det er at gå på UIG generelt. Yes, så vi har så faktisk et lille indslag omkring, hvordan det er her på hverdagen af UIG. Yes, så se med her. Hvordan forløber en typisk dag på Øresund Gymnasium så for jer? Altså, vi møder jo ind klokken 8, og så sidder vi lige og slapper lidt af og snakker med vores venner, inden skoledagen starter. Og så er det jo bare i gang med at lære en masse spændende ting. I jo startede her i år. Hvordan synes I, det var at starte på Øresund Gymnasium? Det var lidt sjovt. Det var lidt sjovt. Altså, jeg kom fra en meget lille skole på omkring 300 elever, ikke? Og så kommer man til sådan en her kæmpe skole, hvor der lige pludselig er plads, og der er også plads til alt. Det er en meget multikulturel skole, vil jeg sige. Der er virkelig plads til alt, og det kan jeg i hvert fald føle i min nye klasse. Hvad synes du om de gruppemiljøer, der er på Øresund? Jeg synes, det er rigtig fedt i forhold til andre skoler, sådan, hvor det er lukkede lokaler, men så her er det sådan nogle åbne lokaler. Vi har også Mediebyen, som er bygningen, som ligger over i Fields, som vi også har timer i, og det er super fedt at få noget variation med, hvor vi er. Det kan godt være lidt stressende, hvis du har et modul, og du skal skynde over i Mediebyen, men det er super fedt at være der, fordi du får lidt variation i lokaler og sådan noget. Og så er det også det er der, vi har vores kamera og studie, som vi bruger i mediefag. Dagligdagen på Ørestad, den er helt fin. Det er meget rart at komme i skole hver dag. Ja, dagligdagen den er super god, og der er meget sådan positiv energi rundt omkring på gangene og trapperne. Og tak for den lille video. Det var en super fin video, som viste lidt, hvordan det er at gå her på Ørestad Gymnasium. Også for nogle af de nye elever, som først lige er kommet i år. Ja, det er jo super fedt at gå her. Og jeg elsker det i hvert fald. Det tror jeg også, Sofus gør. Men i hvert fald, lad os gå over til vores newsdesk. Tak til Sofus og Matti. Og som sagt, så er mit navn Lulu, og jeg går i 2.M. Og jeg hedder Siv, og jeg går i 2.F. Og vi er jeres værter her i aften. Newsdesk. Ja, velkommen til. Det er jo en rigtig stor ting at skulle starte i gymnasiet, så du undrer dig måske over, hvordan det fungerer med aflevering af lektier og fravær. Og det kan vi godt forstå, for vi har siddet i præcis samme situation som jer. Og det er lidt besværligt, indtil man lige fanger det. Ja, altså det foregår sådan, at lektierne ligger inde på fagets site, hvor lærerne løbende lægger lektier og modulplaner ind. Og det varierer lidt, hvor meget der er, men du skal sikkert regne med at lave lektier 1-2 timer om dagen. Ja, og når det kommer til afleveringer, så kommer det også rigtig meget an på, hvilken årgang du går på. For det foregår nemlig sådan, at du i 1.G ikke har lige så mange elevtimer som i 2. og 3.G. Præcis. Altså nu går vi jo i 2.G, ikke? Og der er i hvert fald mange flere afleveringer end 1.G, og elevtimerne er sådan en slags guide til, hvor lang tid din lærer forventer, at du bruger på afleveringerne. Ja, og du finder altså alle dine moduler og afleveringer på Lektio. Og Lektio er en hjemmeside, hvor du afleverer dine opgaver og finder ud af, hvilket lokale du skal være i. Ja, så det kan altså sagtens betale sig lige at give 17 kroner for en Lektio-app, for du kommer til at bruge den sindssygt meget. Og nu skal vi tilbage til vores anchors. Tak til vores newsdesk, Siv og Lulu. Det her med at starte på en ny skole kan jo være ret skræmmende. Det ved jeg i hvert fald, og tror jeg også, du ved. Hvordan var din første dag, Matti? Altså min første dag var selvfølgelig skræmmende, lidt akavet vil jeg også sige. Men det var helt fint, fordi vi havde sådan noget,
den hedder Byparken, hvor at vi alle sammen mødes første skoledag. Både de nye elever, gamle elever, 2. G'er, 3. G'er, og så mødes vi alle sammen, og så snakker sammen, måske drikker en øl eller sådan. Jeg kan være på hus på min tur derover, så fik jeg rigtig mange nye venner, som jeg stadig snakker med i dag, som også går overgang over mig og går andre klasser. Det er meget fedt. Ja, det er jo det, der er så ekstremt fedt ved at gå på Ørsted, så vi har den her park lige ved siden af. Og så det her med, at der også er det her grundforløb til at starte med, som lærer en masse nye folk at kende inden længe, og så skal du også starte i en ny klasse, hvor du lærer endnu flere folk at kende. Så du sørger for virkelig for at skabe bånd her på Ørsted. Ja, der er også nogle forskellige events, vi har her på Ørsted, som OEG Games eller introfesten og sådan noget, hvor du virkelig får lært nogle mennesker igennem. Ja, lige her i starten er der jo det, som vi kalder for OEG Games, og introfesten. Introfesten ligger på samme dag som OEG Games, så det er lige her inden for den første måned. OEG Games, det er ligesom sådan en idrætsdag for Ørsted elever, hvor vi klæder os ud, og vi lytter til musik, og vi laver også nogle lege, og det er faktisk super fedt. Det er en af de dage, hvor man især binder sig med sin klasse, og så er der festen senere på aftenen. Men først har vi lige et klip fra OEG Games til at starte med, så kig med her. Yes. Vibe, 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 number one. I'm gonna buy, gonna buy, gonna buy, gonna buy, gonna buy number two. I'm gonna buy, gonna buy, gonna buy, gonna buy, gonna buy number three. I'm gonna buy, gonna buy, gonna buy, gonna buy, gonna buy number four. Pull up your hand if you love a little fashion and styling. Every time I see you, they call me all of them just a ball of humility. Don't let me hear you say, whoa. Så vi lige en super fed video for OEG Games. Men det der også er på Ørestad, det er også, vi har sådan en masse fed udvalg her på Ørestad. Yes. Og ja. Det er udvalgene, der står på den her fest, der også er efter OEG Games, altså introfesten, og generelt alle festerne og caféerne. Og vi har faktisk med vores værter et lille interview med nogen fra det her udvalg. Så, altså ikke festudvalg, men bare generelt udvalg. Så se med her. Ja, hej og velkommen til samlingen. Mit navn det er Liva, og jeg går i 1. H. Ja, og mit navn er Celine, og jeg går i 2. H, og vi skal være jeres værter her i aften. Ja. Og her på Ørsted Gymnasium, der har vi jo rigtig mange forskellige udvalg. Vi har blandt andet et OEG Grøn udvalg, og vi sidder her sammen med Mathias og Eva fra 3. OJ. Og Mathias, du er formand, og kan du ikke fortælle os lidt, hvad jeres udvalg går ud på? Jo, OEG Grøn er egentlig det her udvalg, som bare lige prøve at gøre skolen sådan lidt mere grøn, både med bæredygtighed, men også sådan socialt bæredygtigt, altså at vi alle sammen kan have et godt forhold til hinanden, men også at skolen får et bedre indeklima, og ja, vi har det godt med hinanden, og har det godt med naturen og ja, sådan. Og hvad var det, der gjorde, at I hver især meldte ind, hvis vi starter med dig, Mathias? Jeg vil egentlig bare gerne gøre en forskel for skolen, og så synes jeg bare, at bæredygtighed er noget af det vigtigste her i sådan nutiden. Og så vil jeg bare gerne være med til at gøre det for skolen og for mig selv også. Ja, hvad med dig, Eva? Ja, altså jeg synes, det var en super måde at lære nye mennesker at kende på skolen. Også folk, som ikke gik i ens klasse. Ja. Og så også ja, stå ind for noget, som man arbejdede med her på skolen og hjælpe til. Ja. Gøre en forskel, som sagt. I forhold til fremtidige visioner og planer, I har for OEG Grøn, kan I så fortælle os lidt om, hvad jeres projekter er lige nu? Vi har et projekt lige for tiden, som vi gerne vil have frem igen. Som vi har her før, vores tøjbyttemarked, som vi kørte her for nogle år siden. Som egentlig var det her genbrugsmarked, hvor man kunne komme og aflevere noget tøj, og så kunne man tage noget mere tøj, så vi kunne bruge hinandens tøj, kan man sige. Og så har vi planer om at lave en masse sociale arrangementer, og gøre noget bedre for skolen. Ja, vi prøver at få nogle flere planter på skolen. Det er et lidt større projekt, så det har taget noget tid. Ja. Vi prøver at føre det videre. Ja. Dejligt. Du nævnte lige kort, Eva, noget omkring bekendtskaber. Ja. Og det er jo sådan, at ja, udvalget, der kan man på tværs af klasser ligesom lære hinanden at kende. Har I fået nogle nye bekendtskaber i forhold til OEG Grøn? Fået rigtig mange.
fra alle mulige klasser, men også bare ikke kun fra sådan ens egen årgang, men også fra, altså både, altså nu går jeg selv i 3.G, og jeg startede i 1.G. Altså jeg kender både folk, der nu går i 4.G, og altså også de klasse eller sådan generationer under mig, eller hvad det hedder. Ja. Og jeg synes, det er super fedt, og ja, man lærer bare rigtig mange mennesker at kende, også på et lidt andet sådan plan. Det handler ikke kun om skole, det handler om interesse. Ja. Og det synes jeg også er rigtig fedt, og som sagt, vi prøver at lave nogle flere sådan sociale events, både for vores, hvad hedder det, udvalg, men også sådan det udvalg sammen med andre udvalg, eller også bare på skolen for alle. Og sådan det, vi prøver bare at gøre det meget hyggeligt og ja, lære nye mennesker at kende. Det lyder super dejligt. Ja. Tusind tak til jer, fordi I gad at komme, og vi rykker videre til vores anchors. Ja, og tak til vores værter, og tak til Eva og Mathias fra OG Grøn. Super fedt udvalg, som gør en masse godt for skolen. Men nu skal vi over til lidt mere festlige dele af skolen. Vi skal nemlig over til det, vi kalder festudvalget, som står på festerne her på gymnasiet. Ja, festerne er jo vildt fede her. Vi har en masse temafester. Vi har Hawaii-fest, iPod Battle, gala, introfesten selvfølgelig, og det varierer sådan lidt på år til år, som er vildt fedt. Ja, vi har jo, altså, vi har jo alt muligt, og den her festkultur, som vi har, er jo bare super fed, hvor man kommer, og man hænger ud med sin klasse før festen, og man laver alt muligt til festerne, som bare er super fedt, og ja, der er god alkohol til, ja. Og vi har jo selvfølgelig et lille klip fra de her fester, så I får et lille indblik på det, så se med her. Ja, festerne på Ørestad, de er jo de fantastiske. Vi har det pisse skægt hver gang, og der er en hel masse forskellige mennesker, og det her er skægt. Der er også vagter, altså ind til festerne, og til går og holder øje med folk og ser folk opføre sig om. Men der er også lærer ind til festerne, altså en god lærer, som der har et tæt forhold til eleverne, som ligesom føler, at man har en autoritær voksen og går til, hvis man har problemer. Jeg er også med i eventudvalget, og der har jeg også nogle gange meldt mig til festerne, hvor jeg står i baren. Og det er bare mega hyggeligt, og man lærer nogle helt nye mennesker at kende. Jamen, altså, Ørestads fester, det er jo det nemmeste. Altså, det er jo bare... Vi har bare den vildeste lige gymnasium. Ja. Ja, og det var et super fint klip fra en af vores fede fester på EG, især Hawaii-festen, som var mest med i klippet. Det var ekstremt fedt at være til de her fester. Ja, og nu har vi vores reporter, som er ude her til det her åben hus og interviewer nogle folk, så se med her. Her sammen med Alena, som er en af vores måske kommende elever på Ørestad. Kan du lige starte med at fortælle lidt om, hvorfor du har valgt at komme her i dag? Jamen, det ser meget seriøst ud. Og altså, det ser meget godt ud, og altså, hvis man går her, så tror jeg, at det faglige niveau også er rigtig højt, så det ser meget godt ud. Har du været ude og kigge på nogle andre gymnasier? Ja, hvad synes du om Ørestad i forhold til de andre, du har været ude? Altså, det er meget større, for det første, og det er meget sådan, lærerne og eleverne ser meget bevidste ud, altså, om hvad de vil. Sådan, ja. Yes. Har du gjort dig nogle tanker i forhold til studieretninger endnu? Nej, men jeg tænker enten noget sådan noget sprogligt eller noget naturvidenskabeligt, men jeg er ikke helt sikker. Okay, fedt. Er der så noget, du synes, der er ekstra specielt ved Ørestad? Altså, det er første gang, jeg er her, så jeg vil gerne lige først lige kigge, så jeg, ellers ved jeg ikke rigtigt. Ja. Nå, men vi håber i hvert fald, du får det ud af din aften, som du vil have. Tak fordi du var med, og tak fordi du kom med. Tak til vores reporter Julie. Som du hører, er festerne efterhånden blevet et højdepunkt af en tradition her på Ørestad. Og traditioner, dem har vi rigtig mange af. Det er i hvert fald rigtigt. Og udover festerne og caféerne, er der jo selvfølgelig vognture, buksersmiddag, blåbådsture og de famøse OIG Games. Og de er alle sammen med at ryste klasserne rigtig godt sammen. Præcis, og det er i hvert fald nogle virkelig sjove ting. Og det første møde med traditionerne, det er i starten af 1.G, hvor du skal på introtur. Og på introturen, der er du afsted med din grundforløbsklasse, og I bliver rystet rigtig godt sammen på den her tur. Ja, altså på min introtur, der var det i hvert fald virkelig sjovt. Altså vi havde uderød ræs, og vi blev virkelig rystet sammen som klasse, og der var natteløb, og det var rigtig hyggeligt. Ja, jeg husker også min introtur som noget virkelig sjovt.
Og en anden ting, vi også er fælles om her på EG, det er jo kantinen. Så vi skal lige til et indslag om netop kantinen. Så det her, det er kantinen på EG, og vi vil høre faktisk, hvad de synes om den. Hvad synes I om kantinen? Ja, den er snacks. Hvad synes du om Ørestads kantine? Jeg synes, vi har en fantastisk lækker salatbuffet. Ja. Jeg er helt vild med kål og rødfrugt og ting. Stort set hver dag kan jeg fik noget. Kantinen på Ørestad, jeg synes egentlig, den er pissegod for at være helt ærlig. Altså, vi har dagens ret og en masse andre lækre ting, som jeg synes, der gør den i hvert fald lidt mere spændende end andre. Hvad synes du om kantinen på UiG? Jamen, jeg synes, det er vildt fedt, at kantinen den, ændrer deres udvalg hver uge. Og så er det også rigtig fedt, at vi kan se på alle skærmene, hvad det er dejligt ved, hvis man kan planlægge, hvornår man har tænkt sig at købe mad i kantinen. Ja, har du hørt om den Instagram, der anmelder maden? Ja, det føler jeg også, at det er meget rart, at man før. Man skal huske, når man køber frokost lige i det, der er nede og på godt der. Ja, tak. På Ørestad Gymnasium har man nemlig en Instagram-profil, der anmelder dagens ret hver dag fra 1 til 10. Så hvis du gerne vil gå på Ørestad Gymnasium, er kantinen i hvert fald ikke noget, der skuffer. Kilder alle de rigtige steder, ikke? Altså. Mega fedt indslag om kantinen. Og Lulu, jeg ved jo, at du rigtig godt kan lide at gå i kantinen. Elsker kantinen. Og det er altså det fedeste at komme hen på skolen om morgenen, når man kan få en kop varm kaffe og noget bolle med smør. Og derudover så er frokosten også altid rigtig god, og der er noget for enhver smag. Ja, og også selvom du er vegetar, for der er jo en rigtig god salatbar hver dag. Og du kan også have din mad med og varme den i tekøkkenet på første sal. Det er rigtigt. Og der er nemlig både mikroovn og elkedel, så du kan også være lidt miljøbevidst og varme dine rester. Præcis. Og nu skal vi altså over til vores reporter, Julie. Hej, mit navn er Gaia, og jeg står her sammen med science-lærer Jakob fra Ørestad. Og Jakob, kan du fortælle lidt om science-linjen? Ja, det kan jeg. Det er en populær linje for tiden. Vi har udvidet med adskillige retninger her. Det er hovedsageligt matematik, fysik og kemi, hvor både fysik og kemi typisk vil være på B-niveau, men der bliver også hævet til A-niveau som mulighed i hvert fald, hvis man har lyst til det. Ja, og hvad synes du er det fedeste ved at være science-lærer? Jamen altså, det er sjovt at undervise science. Nu underviser jeg i biologi, som handler om eleverne selv, så det er noget, de meget nemt kan relatere til. Så underviser jeg i kemi, som jo bare er sjov ballade. Altså, der sker altid noget vildt med farveskift, ting der ryger og eksploderer. Det er en fest, så man kan altid fange elevernes interesse. Yes. Og hvad er så det sjoveste ved at være science-lærer på Ørestad? Det er stemningen herude, vil jeg sige. Der er altid nogen, man kan spare med, og vi har nogle ret sjove eksperimenter, vi inspirerer hinanden med. Og det er sådan det fedeste, faktisk. Ja, og hvorfor vil du så anbefale science-linjen til de nye eleverne? Science-linjen er jo den eneste sande studieretning. Det er den, der fører til alt det, hvor man bliver bedt om at have nogle bestemte fag for at komme ind, typisk. Så hvis man er til science, så er det selvfølgelig den rette linje. Hvis ikke man er til science, så vælg noget andet. Science-linjen selvfølgelig. Yes, og tusind tak til dig, Jakob. Så blev vi lige lidt klogere på det. Tak. Traditioner, vi har, er multiforestillingen. Ja, multiforestillingen er jo ekstremt fed. Der snakker vi jo både musik, drama og mediefag. Det er alt sammen inkluderet i altså vores studieretninger, som så også bliver brugt til multiforestillingen. Ja. Og hvis man måske har lidt sceneskræk, og måske ikke har lyst til at bruge nogle af de her ting ud på scenen, så kan man være backstage. Det ved jeg i hvert fald, du var sidste år. Ja, jeg var der sidste år, og det var vildt fedt. Og du har ikke brug for at have de her studieretninger for at være med. Du kan også have supersproglig, og så stadig være med i medie, eller have, jeg ved ikke, musik, og så være med i drama, og så videre. Så det er en vildt fed ting at være en del af. Og den er også lige rundt om hjørnet. Den ligger jo faktisk den 6. februar til den 8. februar i år, og
det er jo lige rundt om hjørnet, og i år handler det om livretter, så der er sådan lidt spændende om mad der, og det er jo et stort projekt, de har gang i der. Det er jo vildt fedt, og det er jo, nede i salen har de også spændt noget musik og sådan noget, så det er vildt fedt at købe nogle billetter og se med, for vi har faktisk også et klip derfra nu, så se med her. Velkommen til Ørsted. Har hvert eneste skoleår, og det er både for 1., 2. og 3. G'er. Og så kan man melde sig til det, man er god til. Altså hvis man gerne vil spille skuespil, kan man være med på skuespilholdet. Hvis man er god til at spille musik eller synge, kan man være med på det hold. Hvis man er god til at danse, kan man være danser i forestillingen. Vi har også et stort backstage-hold, både inden for PR og lys og lyd. Og så ender det jo ud med at vise den her forestilling. But if you got everything, I figured I like you. Det er fedt at være der, fordi du lærer nye mennesker at kende. Altså, jeg har lært en kæmpe masse nye mennesker at kende, tværs over de forskellige klasser og forskellige årgange. Så var der en super fed video fra multiforestillingen der, og det glæder vi os alle sammen rigtig meget til. Ja, det gør jeg i hvert fald. Men noget andet, vi også lige kan tage fat i, det er vores studieretninger, som jeg nævnte tidligere. Vi har også mange forskellige, og vi har nogle lidt specielle, f.eks. MediaPA, hvilket er en af de få skoler, der tilbyder. Ja, vi har også en studieretning, der hedder Supersproglig, som vi har to mennesker oppe ved værterne lige nu, som er klar til at fortælle lidt om. Så se med her. Hej igen. Her på Ørestad, der har vi jo mange forskellige studieretninger. Og en af dem, man kan vælge, det er jo blandt andet en supersproglig studieretning. Og vi har fået besøg af to gæster her. Christoffer fra 2. M. Og Sara fra 1. J. Og Christoffer. Sara, hvad laver I på den supersproglige linje? Jamen, der har vi sprog. Vi har tre forskellige sprog i 1. G. Altså, begynder vi at få fire forskellige i 2. G. Og altså udover det, er der for eksempel, siden I har så mange sprog, er der så nogle fag, I for eksempel ikke har, eller som I har på et lavere niveau? Vi er den eneste linje, som har matematik på C-niveau. Ja, fedt. Og nu er det min tur, ja. Christoffer, hvad indebærer det at have en supersproglig linje? Ja, altså vi har jo tysk A, eller jeg havde med tysk A, og så har vi engelsk A, og vi har latin C og spansk A, ikke? Jo. Og det der er det gode ved de her sprog, det er, at sådan grammatikken, de minder på en eller anden måde mig, men så sådan, ved at have alle de her sprog, så hjælper man lidt sig selv på vej ved at, ja i hvert fald i forhold til grammatikken, ikke? Jo, ja. Ja, og Sara, nu går du i 1. G, så du har for ikke så længe siden skulle vælge din linje og startede i din klasse. Og hvordan kan det være, at du valgte den supersproglige? Og var det fordi, du tænkte, du skulle bruge det fremover? Jeg valgte den egentlig, fordi at jeg fandt ud af, at jeg var super sproginteresseret, da vi begyndte at have AP Latin. Så fandt jeg ud af, at jeg godt kunne lide altså, sådan det helt tekniske med sprog, der er med at sidde og lære det med kæsus og pronomen og sådan. Ja. Og er det noget, tænker du skal bruge sprogen fra? Nu har du for eksempel sådan noget spansk og tysk og... Altså det håber jeg da, men jeg ved det ikke helt endnu. Nej, okay. Christoffer, er det hårdt at have den her supersproglige linje? Altså jeg tænker, at man går fra engelsk til spansk, og så til latin og tysk og sådan. Er det nogle svære overgange? Nej, egentlig ikke. Altså, ligesom jeg sagde før, så hjælper de forskellige sprog jo ind på vej, ikke? Og jeg synes egentlig ikke, det er egentlig ikke så slemt. Fedt. Jamen, tusind tak til jer to. Og vi skal videre til vores newsdesk. Ja, så har jeg hørt nogle elever. Det ved jeg ikke. Jeg hørte ikke, hvad hun sagde. Men nu kan jeg så fortælle dig, at vi ikke har mere at lave, så nu skal vi til talkshow. Og der er cirka 4 overordnede studieretninger. Ja, tak fordi I var med. Det var super godt. Sproglig, samfundsfaglig og naturvidenskabelig. Præcis. Og det, der er lidt særligt ved Ørestad Gymnasium, det er, at vi har en mediefagstudieretning, hvor der er mediefag på A-niveau, hvilket der kun er 3 skoler i Danmark, der har. Ja. Og Siv, hvad tror du er vigtigt at tage højde for, når man skal vælge sin studieretning?
Jo, altså jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man går på en studieretning med nogle fag, man synes er sjove. Ellers så holder man ikke særlig længe i gymnasiet. Så hvis man bare er engageret, så er det meget sjovere. Ja, og nu skal vi tilbage til vores anchors. Ja, og mange tak til vores newsdesk der. Ja, de snakker jo lidt om studieretning og sådan noget, og det vil vi også lige snakke om. Jeg har for eksempel samme fag med i dag, og jeg ved, altså, du har en lidt anderledes linje. Ja, jeg har musik af, men i min klasse er vi jo blandet, fordi som I så med Christoffer før, han går i 2. M, og han er jo supersproglig, så vi er faktisk en blandingsklasse, som også bliver kaldt en papegøjeklasse, som vi har nogle en af her i OG. Og det er super spændende at gå i de her klasser, fordi så bliver man blandet lidt sammen i de her to forskellige hold og sådan noget, og så kombinerer man ligesom de klasser. Min klasse er så bare en normal klasse, men jeg ved, at Mati han synes om de papegøjeklassen der. Ja, der er lidt konkurrencekultur mellem os, hvilken linje er bedst, og hvem får de bedste karakterer og sådan noget. Det er altid meget fedt. Ja, det er altid sjovt lige at konkurrere med de andre klasser og se, hvilken linje man er på, sådan, hvem er den bedste. I kommer sikkert også til at høre lidt mere om linjer senere i dag til talkshowet, hvor Jonas, vores rektor, sidder. Ja, han sidder sammen med nogle andre elever og sådan noget, og så konverserer de lidt omkring, hvad er det, de her studieretninger indebærer, og hvad er det, der gør Ørestad lidt specielt, fordi vi har så mange af de her studieretninger. Ja, og altså, vores vært er jo også dernede og snakker med dem. Der er nogle forskellige elever, der sikkert også er dernede, og der er publikum dernede, så går derned og kigger på og ser, hvad der sker. Ja, så vi sender videre til talkshowet nu. Den livestream, som I er i gang med at se. Det ser måske ikke super kompliceret ud, men tro mig, der ligger meget mere bag. Vi er med. Hej med jer. Hvad sørger I for på den her livestream? Jamen, vi fungerer jo lidt som sådan en pauseskærm med værter. Ja, så vi sørger for at få brugt noget tid der, hvor der er noget tid, der skal bruges, og komme med lidt fun facts og sådan. Jeg er det, der hedder assisterende producer, som er den person, der sørger for, at kameraerne er i orden. Hvad laver I så lige nu? Lige nu der sidder vi og venter på, at vi skal have prøve, så vi skal have nogle ind i os, så vi kan høre, hvornår vi er på, men dem har vi ikke fået endnu, så det sidder vi og venter på. Lige nu hjælper jeg med at få sådan kameraerne sat på plads, så vi kan gøre klar til en øver efter frokost. Og ja, det er sådan snart ved at være done. Vi har lige sorteret nogle ledninger, sådan forordnet det, og vi er snart ved at være klar til øver. Lige nu så er jeg faktisk i gang med at udfylde running order med hvad for nogle mikrofoner, der står herude. Hvad for nogle mikrofoner, der skal bruges til hvem, og hvornår det ligesom er, kan jeg så se. Har I set Anna? Fang Anna. Nu går vi hen til Anna. Hej Anna. Hej. Hvad sørger du for under hele den her livestream? Jamen, jeg er producer, så det er mig, der taler til alle værterne og anchors i deres in-ears. De har sådan nogle små dem, der sidder inde i ørerne. Så trykker jeg på den her knap, og så nu kan de faktisk høre, hvad jeg siger. Og så kan jeg sige til dem, hey, I på lige om lidt, eller husk at smile lidt mere, eller give dem nogle kommentarer, ikke? Og så holder jeg styr på running orderen, hvor jeg hele tiden skifter videre fra det ene til det andet, ikke? Jamen, jeg er jo chefredaktør, så det er mig, der sidder og laver running order og sørger for, at vi får lavet alt, og at det hele bliver planlagt, sådan så vi har noget at vise. Mm? Hvad laver du så lige nu? Lige nu der er jeg på vej ned for at købe noget mad. Jamen, lige nu der sidder jeg faktisk og danner mig et overblik over running orderen. Den skal være helt perfekt, så at den er klar til, når vi skal køre. Vi holder nogle prøver om lidt. Glæder du dig? Jeg glæder mig vildt meget. Jeg tror, det bliver mega sjovt. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg tror, det bliver rigtig sjovt. Jeg håber, vi bliver færdige og bliver klar. Helt yeah. Det bliver så hyggeligt. Ja, jeg tror, det bliver skide. Det er sådan en god mange, vi har herovre. Ja, ikke? Ja, det bliver mega fedt.
OEG-bandet, mine damer og herrer. Lad os lige give dem en ordentlig hånd. Ja, tak. Mit navn det er Alexander, og jeg går i 3.G her på Ørestad Gymnasium. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I er kommet her i aften. Det betyder meget for os. Før jeg lige kan byde velkommen til Celine og gæsterne her i studiet, så vil jeg gerne sige, at vi har valgt at gøre det lidt anderledes her på Ørestad Gymnasium. Vi har valgt at gøre det som et talkshow i stedet for en session, hvor rektor han bare står og snakker. Så der er også live-transmission på kameraerne. Det er derfor, de bliver nødt til at stå her midt i, ja, beklager forstrække, men det er sådan, det er. Så vil jeg gerne byde hjertelig velkommen til Celine, som kommer til at føre igennem aftenens program. Ja, tak. Tak til Alexander. Som sagt, jeg hedder Celine, og jeg går i 2. H her på Ørestad Gymnasium. Og jeg har fået æren af sammen med Alexander at være vært her i aften. Og som sagt, så har vi valgt at lave det her talkshow for at give jer kommende Ørestad-elever et indblik i, hvordan hverdagen er her på skolen. Og derfor har vi inviteret rektor og to elever herop til mig. Så hvis I lige vil introducere jer selv. Jeg hedder Jonas. Jeg er rektor. Jeg hedder Karl. Jeg går i 2.B. Jeg hedder Clara. Jeg går i 3.B. Ja. Og Jonas, som sagt, er du jo rektor her på Ørestad Gymnasium. Og hvordan vil du beskrive skolen? Jeg vil beskrive skolen på den måde, som I måske har lagt mærke til, at vores bygning ligner ikke nogen andre skoler. I hvert fald ikke ret mange. Og det betyder jo noget for den måde, vi laver undervisning på Ørestad Gymnasium. Det her store, åbne rum i midten med trappen op, hvor vi alle sammen færdes hver dag, der gør man jo ting på andre måder, fordi vi kan se hinanden hele tiden, når man tager hensyn til hinanden på kryds og på tværs. Så det er den ene måde, jeg vil beskrive skolen på. Den anden måde er, at vi er et meget stort gymnasium. Vi har ca. 1250 elever, så der er rigtig god plads til mange, mange forskellige elevtyper, og det er vi rigtig glade for. Vi har mange studieretninger, der er mange valg, man har mulighed for at tage, når man går hos os. Og det er sådan den beskrivelse, jeg vil komme med lige nu. Ja, og Clara, nu nævner Jonas jo bygningen og hvordan den er bygget. Hvilken effekt har det på dig som elev på undervisningen? Jamen, skolens arkitektur har en ret stor effekt i form af, at vi jo har de åbne miljøer, men vi har jo også de lukkede miljøer. Og de åbne læringsmiljøer, de har jo så til formål at levere en lidt mere gruppebaseret undervisning, hvor der i høj grad er brug for, at eleverne aktivt selv tager initiativ til undervisningen. Det synes jeg forbereder en ret godt til fremtiden, hvor at man i høj grad selv skal tage initiativ til læring. Vi har jo også de lukkede klassemiljøer, og det er jo meget klasseværelsebaseret. Altså, der er plads til koncentration og disciplin. Og undervisningen her foregår jo også lidt specielt her på Ørestad Gymnasium. Og kan du ikke fortælle lidt om skolens digitale profil, Jonas? Jo. Ørestad Gymnasium er en digital skole. Det betyder, at man har sin computer med hver dag. Man bruger den i stort set alle timer. Og vi har som mål at være eksperimenterende. Hvad er det egentlig, computeren kan bruges til? Hvad er det for nogle muligheder, der ligger sådan helt ude i kanten af sådan en computer, som man ikke nødvendigvis bruger til hverdag? Det prøver vi at undersøge, hvordan man gør. Og formålet er egentlig, at vi gør vores elever og vores studenter til kritiske brugere af al den nye teknologi, der findes. Hvornår skal man bruge computeren, og hvornår skal man lade være med at bruge computeren? Vi prøver at gøre det på den måde, at vi i de forskellige fag bruger forskellige typer af programmer, og at vi i virkeligheden arbejder med, hvordan bliver man medskaber? Hvordan får man magten over den her teknologi, så det ikke er den, der tager magten over os? Det er det, vi sætter som mål for vores studenter, at de skal kunne, når de er færdige med at gå hos os. Ja, og Carl, du er jo ligesom Clara elev her på Ørestad Gymnasium. Hvilken effekt har det digitale i undervisningen? Jeg synes helt klart, det har en fed effekt. Det er meget rart, at man ikke behøver at gå med en tung skoletaske hele tiden, som er fyldt med bøger, men at man bare har det hele på sin computer. Og så er det også meget rart, at man har det hele samlet på internettet, på Google, bruger deres sites, hvilket også meget rart. Og så er det også meget rart, at man i undervisningen kan bruge forskellige programmer interaktivt i undervisningen, så man lærer bedre. Ja, og Jonas, det er jo en ret stor skole. Hvilken effekt har det? Jamen, det har den effekt, man kunne måske være bekymret for at blive væk, når der er så mange mennesker. Og det mener vi sådan set ikke, at man, ikke at man bliver. Vi sætter som mål, at man som elev skal være i stand til at tage ansvar for sig selv, og det hjælper vi eleverne med at blive i stand til. Vi har som et begreb, vi arbejder ud fra, som hedder, at man skal være en changemaker, altså en, som er i stand til at gøre en forskel
for sig selv, for sine klassekammerater, for skolen, for resten af verden. Og det er sådan lidt et stort og flot ord, som vi er stolte af at arbejde for. Og det egentlig det, der er målet, det er, at man bliver en dannet borger, et voksen menneske, når man er færdig med at gå hos os. Og kritisk og i stand til at vælge, hvad man skal gøre og hvad man ikke skal gøre. Fordi det der med at vælge, det er som sagt ret svært. Og det prøver vi at hjælpe med undervejs. Ja, og nu bruger Jonas jo ordet changemaking, som er et meget fint ord. Clara, kan du ikke fortælle, hvad changemaking er for dig? Jo, changemaking for mig, det går meget på det udvalgsliv, vi har her på Ørestad. Fordi man kan sige, at alle udvalgene, de er oprettet med det formål, at de gerne vil gøre en forskel inden for et bestemt område. Hvis jeg kan se det i forhold til mit eget udvalg, så er jeg jo formand for OD-udvalget, som står for Operation Dagsværk. Det kan være, at nogle af jer kender det fra jeres tid på gymnasiet. Men Operation Dagsværk, det står for, at vi så engagerer eleverne her på Ørestad til at tage aktiv del i frivilligt arbejde på global plan. Der kan jeg i hvert fald se changemaking ud fra to aspekter. Det første aspekt er, at jeg selv mener, at jeg får noget ud af at lede og faktisk også at koordinere årets projekter. Men derudover så vil mit udvalg ikke være muliggjort, hvis eleverne på Ørestad ikke havde en engagement i rent faktisk at ville gøre en forskel på det globale plan. Og det er jo noget, der kommer ud af det changemaking, begreb, som vi bruger her på Ørestad, netop at gøre en forskel. Ja, og Carl, nu fortæller Clara jo, at hun er formand for OD-udvalget, og du er jo med i elevrådet, så kan du ikke fortælle lidt om det? Jo, altså elevrådet, det skal jo helt klart være elevernes talerør til lærerne og bestyrelsen, så vi kan få den bedst mulige skole. Og i elevrådet, der har vi gjort en masse ting. Vi har for eksempel sørget for, at der er elevlounges, og der er knæer på toiletterne, og så arrangerer vi også noget som demonstrationer, hvis der er noget politisk, der angår uddannelsesområdet, eller noget, der omhandler os. Så det er dejligt. Ja, og men der er jo ligesom også andre, er der andre muligheder for dem, som måske ikke, ud over de to udvalg, I har? Jamen, vi har jo mange udvalg. Vi har jo først og fremmest OEG Grøn-udvalget, som står for, som egentlig er bare nogle elever, der er bare engageret i alt miljømæssigt, og derfor prøver at gøre Ørestad til et mere miljøvenligt sted. Så har vi jo også Filmklubben, hvor det er nogle elever, der mødes og ser film. Vi har også TV2 Lorry-udvalget, som egentlig producerer sådan nogle små clips til TV2 Lorry. Så der er mange muligheder. Ja. Og så kan man jo også altid oprette sit eget udvalg, hvis man synes det. Der er for eksempel et par stykker fra min klasse, der har oprettet et debatudvalg, hvor man kan mødes og diskutere nogle emner, som man synes er spændende. Ja, og nu har vi jo hørt lidt om de udvalg, som er her på Ørestad Gymnasium, og hvilken effekt bygningen har på undervisningen. Så her kommer en lille video om hverdagen som elev her på Ørestad Gymnasium. Velkommen til Ørestad. Velkommen til et Ørestad. Gymnasium præget af moderne undervisningsmetoder og ingen brug af fysiske bøger. Det faglige er lidt mere specielt. Det er sådan, at vi har tre forskellige læringsmiljøer. Vi har sådan noget gruppemiljøer, vi har normale klasselokaler, og så har vi også noget plenum. Og det der med de her lokaler her, det er, at man faktisk har muligheden for at bevæge sig frit. For eksempel kan man gå fra den normale læring, hvor man lærer noget af ens lærer i et lukket lokale, hvor man får normal læring. Og så går man over til gruppemiljøerne, og derefter begynder at lave gruppearbejde, hvor man så arbejder med firemandsbord eller et eller andet. Og det fungerer faktisk super fedt, fordi på den måde så har man faktisk mulighed for at gå fra noget active learning, hvor man lærer noget indlært ved hørelse, men til så gå hen faktisk og lave noget active, hvor man sidder og diskuterer og har mulighed for at vende emnerne med hinanden. Det sociale liv på EG synes jeg fungerer rigtig godt. Alle har et rigtig godt bånd til hinanden, og vi sørger rigtig meget for, at folk kan komme udenfor. Elevrådet er begyndt at lave sådan sportsaftener på en lørdag for eksempel. Og vi hører, der kommer til at være mange andre ting, som lektiecaféer i weekenden. Bare sociale arrangementer, hvor alle kan komme og ligesom mødes.
det vi laver i elevrådet, det er, at vi lytter til, hvad resten af eleverne på skolen gerne vil have, vi skal gøre. Og så prøver vi at lave nogle tiltag, som så kan ændre skolen, så den passer bedre til eleverne. Så for eksempel har vi lavet en elevlounge, fordi der var et ønske om, at der skulle være et sted på skolen, hvor man kunne hygge sammen med sine venner efter skolen. Og så også bare små ting, som sådan, vi manglede et sted at hænge vores jakker, når man var på toilettet. Så vi har også fået knager på dørene og sådan noget. Så både store ting og små ting er noget, som elevrådet kan tage op, hvis det er noget, resten af eleverne ønsker. HG Events arrangerer både festerne og caféerne her på skolen. Der er cirka 5 fester om året. Det varierer lidt år for år. Med forskellige temaer. Det kan være ravefest eller farvefest. Så har vi DJ's på hele aften, og nogle gange har vi også fået kunstnere ud, der har givet på numre eller to. HG Events er en virkelig god mulighed for at snakke med rigtig mange, og det samme til festerne og caféerne. Så ja. I er jo helt nye her, men Kasra, hvordan var det at starte på gymnasiet? Altså, hvordan er det anderledes end folkeskolen? Jamen, det at starte på gymnasiet, hvor man kommer fra folkeskolen, det er jo det kan godt ligne at være et svært spring. Selvfølgelig så er der nogle ændringer for den måde, man har ligesom har været sammen på. Man har jo haft de klassekammerater i næsten 10 år, ikke? Så det med at stoppe med dem og komme et helt nyt sted hen, det kan godt være lidt svært for folk, og man kan sagtens blive nervøs for at møde nogle nye mennesker, men man skal bare have fødderne på jorden og tage det helt med ro, fordi at, man skal bare tage det imod det med åbne arme. Mm. Og du er ligesom anden årgang med den her nye reform. Hvordan er det at gå i grundforløbsklasser og så skifte over i en ny klasse? Jamen det med at gå i grundforløbsklasse, synes jeg har været en rigtig god ting, fordi når man kommer i en grundforløbsklasse, eller starter bare på gymnasiet, så er man jo selvfølgelig nervøs for at møde nogle nye mennesker. Og i grundforløbet fokuserer man en del på de sociale fællesskaber. Derfor så har man nogle forskellige ting, som man ligesom kommer ind på, ligesom at lære hinanden at kende. Og derfor så synes jeg, det er rigtig fedt at komme ind i en grundforløbsklasse, fordi så lærer man ligesom nogen at kende sådan en del, når man starter. Hvad med ture og aktiviteter og introforløb og sådan noget? Hvordan har det været indtil videre? Jamen, jeg synes, at det har været virkelig fedt at kunne komme ud med den her grundforløbsklasse, fordi man kan få lov til ligesom at lære dem at kende på et andet niveau. Fordi når man kommer for eksempel på introturene, så skal man jo for eksempel ud i en skov, som vi var i vores introtur, og sove i tibier sammen. Og det kan jo det er svært at undgå at lære hinanden at kende, når man sover i en tipi meget tæt sammen. Men det var rigtig sjovt, og det er også noget, som man lærer hinanden bedre at kende af. Mm, og nu kender jeg dig jo lidt i forvejen, og jeg ved, du kommer fra Odense, og du lige forholdsvis flyttet til København. Det kan være, at der er nogen, der står i samme situation med, at de ikke kender nogen som helst, der vil starte på Ørestad, og du kendte ingen. Og hvordan var det? Jamen, det med at kende ingen, det kan virkelig være sådan nervepirrende, fordi at man kommer ind jeg kom jo ind i et helt nyt sted, kommer helt til København, og er egentlig sådan, kender jo ikke nogen andre mennesker, og skal starte på et helt nyt gymnasium. Men man skal virkelig tænke sig om at være meget åben for de nye mennesker, fordi at man skal kunne få lov til at lære nogle nye mennesker at kende, fordi at det er rigtig fedt at kunne have nogle mennesker at sætte sig op af, fordi at når man kommer i sin grundforløbsklasse, så lærer man dem at kende, og når man kommer ind i sin studieretning, så får man nogen, der har de samme og fælles interesser, som man selv har. Og derfor så er det sådan en rimelig god overgang, som man har imellem sin grundforløbsklasse, og det er også at komme i studieretning. Og det er derfor, jeg synes, det er rigtig fedt at have de her sociale relationer. Mm. Og Jonas, nu har vi hørt lidt om skolens ånd og hvordan det er at starte som ny. Kan du ikke prøve at fortælle lidt, hvad det er, der gør Ørestad Gymnasium helt specielt? Altså, hvilke studieretninger er det, der gør os specielt? Jo, vi er en stor skole, så vi udbyder rigtig mange forskellige studieretninger. Og de fleste studieretninger er jo de samme på alle gymnasierne, men hos os er der to, som er særlige. Og den ene, det er vores Global Society Class, hvor man bliver undervist på engelsk i 3 fag. Engelsk selvfølgelig, og så i historie og i samfundsfag, som man har på A-niveau. Og det afspejler sig selvfølgelig også i de andre fag, fordi eleverne her synes jo, det er sjovt og vil gerne arbejde på engelsk. Så det engelske sprog fylder rigtig meget. Der er en ekstra studierejse for eksempel, og man kan arbejde med engelske tekster i nogle af de andre fag også. Så det er den ene, som er særlig for vores gymnasium. Den anden, vi har, som man kun kan få her hos os, den hedder Mediefag A og Engelsk A.
Og det har vi hos os, fordi vi har et helt unikt miljø. I kan se, at vi laver vores live streaming her i dag med elever, som filmer det hele. Sådan laver vi også morgensamling til hverdag. Og det gør vi, fordi vi har en lang tradition på Ørestad Gymnasium for at arbejde med mediefag. Så den skal man komme hertil, hvis man vil have. Og apropos mediefag, Liva, du går jo i den nye mediefag af. Ja. Hvad fik dig til at vælge den? Jamen, jeg har altid haft en rigtig stor interesse for blandt andet mediefag og det her med film og sådan noget med kamera, og drømmer også lidt selv om at arbejde med det, når jeg bliver ældre. Så det var helt oplagt for mig, at det var det, det skulle være. Og jeg synes også, det er super fedt at møde andre, der har den samme interesse som en selv. Vi har blandt andet en i vores klasse, som er YouTuber. Og så har vi også nogen, som gerne vil enten stå foran kameraet eller bag kameraet. Vi har en, der gerne vil klippe film, når han bliver ældre. Så det har været sindssygt dejligt at møde andre mennesker, som jeg har de her interesser, hvilket jeg ikke er vant til fra den folkeskole, jeg kommer fra. Så ja, det har været super fedt at have mediefag. Og på din studieretning, der har I et fag, der hedder mediefag. Er det korrekt forstået? Ja. Ja, og er det så det eneste fag, hvor I har mediefag? Nej, det er det ikke. Altså, vi bruger mediefagen i alle, fag. Og det er super fedt, fordi at lærerne er ligesom indstillet på, at okay, her kommer nogle medieelever, og de har en interesse inden for det her. Jamen, så lad os også udnytte det. Og det gør vi jo så, blandt andet ved, at vi skal lave nogle filmproduktioner i andre, for eksempel i historie, hvor vi bare har, vi skal lave noget om historisk, en historisk begivenhed, men så laver det med en film. Og det er super fedt, og der er også blevet nævnt rigtig meget omkring de her udvalg. Og jeg er selv med i den morgensamling, som Jonas har nævnt, blandt andet også det her TV2 Lorry, hvor har jeg fået lov til at bruge min viden. Og det er rart det her med, at altså, du behøver selvfølgelig ikke at være mediefagselev for at være med i vores udvalg. Der kan alle komme. Men det er rigtig rart at have den her viden med i rygsækken, i forhold til, når folk snakker om de her, der er for eksempel det, der hedder en vertigo og en dolly og sådan noget. Det ved jeg nu, hvad er. Og det er super fedt, og jeg vil virkelig, virkelig anbefale til alle, at de skal melde sig til de her udvalg, for det er en rigtig, rigtig god måde at lære alle mulige forskellige typer at kende her på skolen. Mm. Tusind tak. Så ved jeg, Jonas, du vil sige noget, hvis du lige skulle give et godt råd til de unge mennesker, som sidder og overvejer at søge ind på Ørestad Gymnasium. Hvad skulle det så være? Så skulle det være at tage det helt roligt, fordi der er 3 måneder, når man begynder i gymnasiet, hvor man bliver taget i hånden og får hjælp fra alle vores dygtige lærere og fra vores søde elever, som rigtig gerne vil hjælpe med det, som vi ved plejer at være svært for nye elever i gymnasiet. Så tag det helt roligt. Der er 3 måneder til at træffe de valg, og det skal vi nok få klaret. Og så skal man jo være opmærksom på, at man skal starte i gymnasiet og skal glæde sig til det via en global skole, så man kan få venner alle vegne, hvis det er det, man har lyst til at få. Så der er god tid, og vi hjælper med det, som måtte være svært. Og nu kan man gå rundt og spørge. Der er cirka 150 af vores elever i aften op på etagerne, så spørg, og de vil rigtig gerne svare. Mm-hmm. Så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du kom, Liva, også til dig, Kasser tak, og Jonas. Og inden I smutter tak. Ud, så har vi lige Celine, som gerne vil sige en sidste sætning. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I kom ned og så vores talkshow. Nu er I velkommen til at gå op på etagerne og snakke med de forskellige udvalg og studieretninger. Og hvis I har nogle spørgsmål, jamen, så er I velkommen til at stille dem, fordi de vil meget gerne svare på dem. Tusind tak. Hej og velkommen til den her åben hus igen. Ja. Nu har vi lige set et godt talkshow med Jonas, og det var super spændende. Nu skal vi videre til lidt noget andet. Ja. Vi skal faktisk lidt til noget hverdag på UIG. Ja. Ja, så igen, så hvad er hverdagen her på UIG, og hvordan er det ligesom det foregår, og hvordan bruger vi vores tid her? Ja, så videre. Se på det indslag, så kan I få lidt mere information. Hvordan forløber en typisk dag på Ørestad Gymnasium så for jer? Altså, vi møder jo ind klokken 8, og så sidder vi lige og slapper lidt af og snakker med vores venner, inden skoledagen starter. Og så er det jo bare i gang at lære en masse spændende ting. I jo startede her i år. Hvordan synes I, det var at starte på Ørestad Gymnasium?
var lidt sjovt. Det var lidt sjovt. Altså, jeg kom fra en meget lille skole på omkring 300 elever, ikke? Og så kommer man til sådan en her kæmpe skole, hvor der lige pludselig er plads, og der er også plads til alt. Det er en meget multikulturel skole, vil jeg sige. Der er virkelig plads til alt, og det kan være i hvert fald for min nye klasse. Hvad synes du om de gruppemiljøer, der er på Vesterbro? Jeg synes, det er rigtig fedt i forhold til andre skoler, sådan, hvor det er lukkede lokaler, men så her er det sådan åbne lokaler. Vi har også Mediebyen, som er bygningen, som ligger over i Fields, som vi også har timer i. Og det er super fedt at få noget variation med, hvor vi er. Det kan godt være lidt stressende, hvis du har modul, og du skal skynde over i Mediebyen. Men det er super fedt at være der, fordi du får lidt variation i lokaler og sådan noget. Og så er det også det er der, vi har vores kamera og studie, som vi bruger i mediefag. Dagligdagen på Ørestad, den er helt fin. Det er meget rart at komme i skole hver dag. Ja, dagligdagen den er super god, og der er meget sådan positiv energi rundt omkring på gangene og trapperne. Så vi lidt om, hvordan det er, hvordan en hverdag er her på EG, og især fra førstegærendes side, som lige har startet og første gang har oplevet det her. Ja, og måske er der nogle af jer, der er jo fremtidige førstegærer. Ja, så det ville være dejligt. Ja, i hvert fald, nu stiller vi over til Lulu og Siv, der sidder deroppe med nogle fun facts på newsdesket. Ja, vi siger tak til Sofus og Matti, og mit navn det er som sagt Lulu, og jeg går i 2. M. Og jeg hedder Siv, og jeg går i 2. F. Ja, og vi er stadig jeres newsdesk-værter i aften. Ja, og velkommen til. Det er jo en rigtig stor ting at skulle starte i gymnasiet, så du undrer dig måske over, hvordan det fungerer med afleveringer, lektier og fravær. Og det kan vi faktisk godt forstå, for vi har siddet i præcis samme situation som jer. Og det kan godt virke lidt besværligt, indtil man lige fanger det. Ja, altså det foregår sådan, at lektierne ligger på faget site, hvor lærerne løbende lægger lektier og modulplaner ind. Og så varierer det lidt, hvor mange timer du skal regne med at have. Altså det kan gå lige fra 1-2 timer om dagen, du skal lave lektier. Ja, og når det kommer til afleveringer, så kommer det også an på, hvilken årgang du går på. For det foregår nemlig sådan, at du i 1. G ikke har lige så mange elevtimer som i 2. G. Ja, altså nu går vi jo 2. G, og det er stramt. Og der har vi i hvert fald mange flere afleveringer end i 1. G, og elevtimerne, der står ud for afleveringerne, er sådan en slags guide til, hvor lang tid din lærer ligesom forventer, at du bruger på dine afleveringer. Ja, og alle dine moduler og afleveringer, dem finder du altså på Lektio, og Lektio er en hjemmeside, hvor du afleverer dine opgaver og også skal finde ud af, hvilket lokale du skal være i. Ja, så det kan altså sagtens betale sig at bruge 17 kroner på en Lektio-app, for du kommer til at bruge den altså her mange gange om dagen, så Det er det værd. Det er så meget det værd. Og nu skal vi tilbage til vores anchors. Og ja, tak til vores newsdesk. Ja, tak til newsdesken. Og vi kan gerne lige snakke lidt om, hvordan det er at starte her på Ørsted. Ja, hvordan var din første dag, Mads? Min første dag var meget fedt. Det kan godt være lidt akavet i starten, når man ikke kender nogen mennesker. Men når du kommer ud i byparken, som en af Ørsteds mange traditioner, og lærer folk at kende og til nogle fester og sådan noget, så det er altid meget fedt. Ja, der er jo mange traditioner her på Ørestad, som gør det fedt at gå her og nemt at lære folk at kende. Også det her med grundforløbet, som gør det så nemt at lære folk at kende, og så komme ud i de rigtige klasser, og så lære endnu flere folk at kende. Ja, det er altid meget fedt. Og en af de mange traditioner, vi har her på Ørestad, er selvfølgelig OEG Games. Ja, og det ligger på samme dag som vores introfest, som er for lige starten af første måned på her på Ørestad. Hvor OEG Games, det er sådan en dag, hvor vi tager kostymer på, og det er sådan en slags idrætsdag, så vi laver nogle aktiviteter og lytter til noget musik, og det er super fedt. Ja, og vi har faktisk et lille indslag til jer om OEG Games, så se med her. Bye, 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 bye
Yes, og tak for det lille indblik på OEG Games. Håber, I fik noget information nu fra det. Ja, og nu skal vi videre til noget lidt mere, altså den fest, der så kommer efter OEG Games, som er introfesten. Og den er jo super fed, fordi det bliver sat op af vores festudvalg, som er her på skolen. Ja, så vi sætter over til elevrådet. Det er så et lidt andet udvalg. Lidt andet udvalg. Et af vores andre udvalg, ligesom festudvalget. De står så for at lave lidt flere ændringer på skolen, som... Som for eksempel, jeg selv er medlem af elevrådet, jeg er i kantineudvalget, så jeg står for at lave ændringer i kantinen. Men vi har også mange andre ting i elevrådet, som laver ændringer. Vi har for eksempel, vi har for eksempel et toiletudvalg, som får sådan noget knager og sådan noget på toilettet. Og så har vi for eksempel alle de her lounges, vi har rundt på skolen, der har vi også sørget for at få sådan noget sækkepuder og sådan noget ind i. Ja. Så det er et super spændende udvalg, og det synes jeg helt klart også er en af de vigtige ting i vores changemaker-politik, som vi har her på skolen. Det er super relevant for det her med, at eleverne får et eller andet sig i skolens politik, så det gør elevrådet super spændende elevråd. Så vi sætter over til værterne, som så kan fortælle jer lidt mere, fordi de har et interview med nogle fra elevrådet. Ja, og velkommen tilbage. Som jeg sagt, hedder har Lina, vi... og jeg går i første H. Ja, og jeg hedder Celine, og jeg går i anden H. Ja. Og som sagt har vi jo rigtig mange forskellige udvalg her på Ørestad. Vi har blandt andet et elevråd. Og vi sidder her sammen med Simon fra 3. B og Astrid fra 1. B. Og I er jo begge to medlemmer i elevrådet her på Ørestad. Og hvordan kan det være, at I meldte jer ind? Ja, dengang for 2 år siden, så tror jeg nok, det var mest det der med, at jeg ville gøre noget med det. Fordi allerede da jeg startede, jeg kunne lige stå, jeg kunne se, at der var visse ting, som var lidt øve. Og jeg synes, uanset hvad man gør, så skulle man vælge sig ind i udvalg. Og jeg synes, det udvalg, der talte til mig mest, var elevrådet. Det er derfor, jeg valgte det. Ja. Hvem er dig, Astrid? Jeg har selv været elevrådet fra 7. klasse i folkeskolen, så var sådan, nu er jeg allerede i gang, hvorfor så ikke blive ved, ikke? Og så tænkte jeg, altså, jeg har brug for at møde nogle nye mennesker, og tænkte, man kan ikke kun være venner med dem i sin klasse, ikke? Og så elevrådet synes jeg bare lød rigtig fedt, da jeg var ude og høre på det, og så tænkte jeg, det lyder da fedt, og så prøvede jeg det, og så fandt jeg så ud af, at det er mega fedt at være her. Ja. Og Simon, du har jo været elevrådsformand også, og synes du, det har givet dig nogle kompetencer og værktøjer, du kan bruge fremover? Ja, virkelig mange. Nogle på grund af, at nogle af tingene gik lidt værre, end man troede, og nogle fordi det gik så godt, som man troede. Altså, jeg tror, det vigtigste, jeg har lært, det er at være realistisk, at vide, hvor er min grænse, hvad kan jeg, hvad kan jeg ikke. Men også at vide, hvornår kan jeg presse den grænse, hvornår er noget, jeg tænker, er det muligt? At bare indimellem prøve det, mens andre gange vide, det skal man ikke, fordi det ender katastrofalt. Specielt for ens mentale helbred, det skal man passe på derude. Så det er ikke tage mere arbejde, end du kan. Det er et godt råd. Ja. Astrid, du nævnte også det lidt selv, og du er jo første G'er. Har det givet dig nogle bekendtskaber på tværs af årgangen, men også klasser, det her med at være med i et udvalg, og især elevrådet? Ja, altså nu var vi jo på hytteturen i elevrådet, hvilket jeg følte, det følger, at jeg fik rigtig mange nye venskaber, fordi ligesom man er jo sammen i 2 dage, og man snakker rigtig meget sammen. Så der lærte jeg rigtig mange nye mennesker at kende, og altså sådan, jeg har fået rigtig mange gode venner i elevrådet. Og det her med, at man mødes en gang om måneden, så er man lige sådan, hej, og så catcher man op, ikke? Og vi har aktiviteter, vi arrangerer sammen, og det er rigtigt. Der skaber mange nye venskaber. Yeah. Dejligt. Har I nogen råd til kommende elever, som måske har lyst til at melde sig ind i elevrådet? Ja, først og fremmest, jeg nævnte lidt før, måske ikke elever, bare vælg et udvalg for guds skyld, det giver dig så meget. Men hvis det er elevrådet, vær fresh. Altså sådan at, uanset om du er lidt useriøs indimellem, dem har vi også. Hvis du er på, og hvis du er klar til at lave noget indimellem, når det skal til, bare kom. Det værste, der sker, det er, at du spilder 1 eller 2 moduler indimellem. Men sådan at, det kan give
så vold meget. Så tag chancen, fordi det skal man indimellem, specielt når man er første gear. Så skal man tage mange chancer. Jeg meldte mig jo selv ind, da jeg gik i første gear, og det har jeg været rigtig glad for. Ja. Mm. Og det her med, med deltager, altså du kan sidde og kigge på, men du får mest ud af, at du deltager. Ja. Det er sådan, du kommer ind i det, og du skaber bare så mange venskaber, og du får en indflydelse på skolen, hvis du deltager i eleverne. Ikke? Jeg tænker også, det er rart det her med, for eksempel i elevrådet, at du kan se, at det arbejde, du lægger i noget, ligesom giver pote på en eller anden. Altså, I kan se, at jeres hårde indsats, nu skal du selvfølgelig passe på dit mentale helbred, men at det ligesom, det går en sted, så tusind tak til jer to, og vi skal så videre til vores ankers. Ja, og tak til Astrid og Simon fra elevrådet, og selvfølgelig vores smukke værter. Vi har det med at snakke om. Ja, vi har også nogle andre udvalg i det, på den her skole, ligesom elevrådet. Altså, som vi snakkede om før, så har vi festudvalget, som er dem, der stabler alle vores fester på benene. Ja, festudvalget har det store job med at finde DJ, få festen op at køre med noget musik, finde på tema og sådan noget. Og vi har faktisk også et lille indblik på de her festudvalg. Så Simon, vi har et indblik på festerne, festen, som også kan bestå af sådan noget Hawaii-fester og sådan noget. Så se med her. Ja. Jeg ved det ikke, jeg er fucking træt, jeg er så ligeglad på hende her. Det var helt vildt. Det der. Woo! Jeg skal bare spille på den her. Og altså, man kan sagtens være med også, hvis man ikke drikker. Ja, festerne på Ørestad, de er jo de er fantastiske. Vi har det pisse skæg hver gang. Og der er en hel masse forskellige mennesker. Og det her er skægt. Der er også vagter, altså ind til festerne. Og altid går og holder øje med folk og ser folk opføre sig om. Men der er også lærer ind til festerne, altså en god lærer, som der har et tæt forhold til eleverne, som ligesom føler, man har en autoritær voksen for at gå til, hvis man har problemer. Jeg er også med i eventudvalget, og der har jeg også nogle gange meldt mig til festerne, hvor jeg står i bar. Og det er bare mega hyggeligt, og man lærer nogle helt nye mennesker at kende. Jamen, altså Ørestads fester, det er jo det nemmeste. Altså, det er jo bare... Vi har bare den mest stabile gymnasium. Ja. Yes, og jeg håber virkelig, at det lille klip fik et indblik af, hvordan de her fester er vildt fede. Det var især den her klip fra Hawaii-festen, så ja. Men nu har vi vores reporter rundt her i bygningen, så se med her. Jeg står her sammen med Emilie og Emma fra anden ende, som begge to er en del af Globaludvalget. Kan I lige starte med at fortælle lidt, hvad Globaludvalget egentlig er? Ja, altså Globaludvalget er en... et udvalg, en changemaker-udvalg, hvor vi arbejder med at gøre en forskel i verden, og vi tager særlig udgangspunkt i FN's 17 verdensmål, og så det kulturelle her på skolen. Ja. Hvorfor synes I, det er vigtigt, at der er et globalt udvalg her på skolen? Altså, jeg synes jo, det er super, super vigtigt, at i og med, at vi har så mange forskellige mennesker, og at vi er så et så mangfoldigt gymnasium, som vi er, at vi så fejrer de her forskellige kulturer og nationaliteter, som vi har. Hvad har så fået jer hver især til at melde jer ind i Globaludvalget? Jeg meldte mig personligt ind, fordi at jeg rigtig gerne vil ud og arbejde i verden på et tidspunkt, og gerne frivilligt og med NGO'er, og så tænkte jeg, at det var det rigtige udvalg for mig. Så, ja. Jeg har egentlig altid bare været meget interesseret i andre kulturer og andre mennesker, så jeg synes, det var super, super spændende med det her udvalg. Det lyder rigtig fedt. Jeg har lige et sidste spørgsmål til jer. Hvorfor har I ikke nogen snacks? Tak for det. Julie, som du hører, så er festerne efterhånden blevet et højdepunkt og en tradition her på Ørestad. Og traditioner, dem har vi rigtig mange af. Ja, det har vi i hvert fald. Udover festerne og hvad kan man sige, sådan... Caféerne også. Er der jo selvfølgelig vognture, bogstavsmiddag, blåbådsture og selvfølgelig Rygge Games. Alle sammen med til at skabe et rigtig godt sammenhold for klasserne. Præcis, og det er i hvert fald nogle virkelig, virkelig sjove ting. Og det første møde med traditionerne, det får man altså i starten af 1. G, hvor man skal på introtur. Og på introturen, der er man afsted med sin grundforløbsklasse. Ja, og jeg husker jo tydeligt...
min introtur. Det var super sjovt, og vi lavede bål og var på Underød Ræs, og det var skide hyggeligt. Ja, jeg husker også min introtur som noget virkelig, virkelig sjovt. Og en anden ting på skolen, som vi også er fælles om, det er kantinen. Så nu skal vi over til et indslag om kantinen. Yes. Vi vil høre folk, hvad de synes om den. Hvad synes I om kantinen? Er den god snacks? Hvad synes du om Ørestads kantine? Jeg synes, vi har en fantastisk lækker salatbuffet. Ja. Jeg er helt vild med kål og rødfrugt og ting. Jeg synes, det er mærkeligt. Kantinen på Ørestad, jeg synes egentlig, den er pissegod for at være helt ærlig. Altså, vi har dagens ret og en masse andre lækre ting, som jeg synes, der gør den i hvert fald lidt mere spændende end andre. Hvad synes du om kantinen på UiG? Jamen, jeg synes, det er vildt fedt, at kantinen den, ændrer deres udvalg hver uge. Og så er det også rigtig fedt, at vi kan se på alle skærmene, hvad det er dejligt ved, som kan planlægge, hvornår man har tænkt sig at købe mad i kantinen. Ja, har du hørt om den Instagram, der anmelder maden? Ja, det føler jeg også, at det er meget rart, at man før. Man skal huske, når man køber frokost lige ved, hvad det er, hvad nede og hvor godt det er. Ja, tak. På Ørestad Gymnasium har man nemlig en Instagram-profil, der anmelder dagens ret hver dag fra 1 til 10. Så hvis du gerne vil gå på Ørestad Gymnasium, er kantinen i hvert fald ikke noget, der skuffer. Kilder alle de rigtige steder, ikke? Altså. Mega fedt indslag om kantinen. Og Lulu, jeg ved jo, at du rigtig godt kan lide at gå i kantinen. Er det ikke rigtigt? Oh my god. Altså, kantinen er det fedeste. Især når man kommer om morgenen, og så... Yes. Og så får man en varm kop kaffe og nogle boller med smør, og så er frokosten jo altid rigtig god, og der er noget for enhver smag. Præcis. Også selvom man er vegetar, hvilket jo er godt for miljøet, kan man sige, hvilket vi også går op i her på Ørestad. Især for, når vi har UiG Grøn. Præcis, UiG Grøn, som I hørte nogen snakke om tidligere på interviewet. Så hvis man har sin egen mad med, så kan man også varme den på første sal i et te-køkken, vi har. Ja, og der har vi jo både mikrobølgeovn, og vi har elkedel, så du kan lave alt lige fra popcorn til kopnudler til... Altså, ja, det er altså det noget af det fede, når man sidder der i tredje modul og er ved at blive lidt sulten, og man skal til fjerde modul, så kan man lige smutte forbi te-køkkenet og varme en god kopnudel. Det kender vi jo alle sammen, ikke? Ja, ja, ja. Eller hvis man skal i multisalen og se film eller et eller andet, så popcorn, det er bare... Det er vejen frem. Ja, eller hvis man måske ikke lige har så mange penge til at købe kaffe i kantinen, så kan man tage sin egen kaffe med hjemmefra og lave den i elkedlen i te-køkkenet, ikke? Altså Nescafe med i tasken. Bare find en kop dernede, og så har du kaffe på 5 minutter. Det er fantastisk, det er fantastisk. Og selvom der jo nogle gange er, på f.eks. 4. sal, er der jo et spise- og drikkeforbud, så det er vigtigt, at du ikke tager din kaffe med derop, for det må man simpelthen ikke af sundhedsmæssige årsager, fordi der bliver nemlig leget med rigtig mange kemiske stoffer deroppe. Ja, altså, vi springer ting i luften og syre, og det er meget vildt. Så hvis man får det der i sin kaffe der, så den holder ikke. Så ser den ikke så godt ud. Nej, det er slet ikke sjovt. Ja, og nu tænker jeg, at vi skal videre til vores anchors. Ja. Yes, tak skal I have fra Newsdesk. I hvert fald, her på skolen har vi jo mange store events. Vi har vores UiG Games, vores introfest, vores gala. Men selvfølgelig har vi også måske en af de største, som så er multiforestillingen. Ja, multiforestillingen kombinerer mange af de ting, vi har her på Ørestad. Alle vores linjer, som musik og drama og mediefag. Ja. Og så laver vi en kæmpe produktion ud af det, som alle kan komme og se, og den er super fed. Ja, den er super fed. Altså, hvis du er lidt scenestræk, så er det også okay, for så kan være backstage, ligesom jeg var sidste år. Og så kan du lave noget baggrund, og jeg kan vist sige, der er nogle kostymer og sådan noget, og det er virkelig fedt. Ja, jeg ved i hvert fald, at jeg skal ind og se den, fordi jeg ved, at det bliver super fedt, og det er jo lige rundt om hjørnet, det er faktisk den 6. februar til den 8. februar, vi laver den her multiforestilling. Og billetterne koster jo ikke særlig meget, de købes lige herovre,
Så det er bare med at komme ind og se den. Og, ja. Altså, skal du ind og se den, Sofus? Det skal jeg i hvert fald. Jeg ved, det hedder, det handler om livretter i år, ja, så det mad bliver et super fedt emne. Ja, det er super fedt. Sidste år havde vi Elsker ikke, som også var et virkelig fedt emne. Ja, og der var jeg dog ikke ind og se den, men det ved jeg, du var, det altså, var super jeg var jo en del af den. Ja, og du var en del af den, så ja. Det er endnu bedre. Jeg kan endnu se den hver dag. Altså, så det var i hvert fald super godt hørt. Ja, det var super fedt, og der var en stor fest efter. Så du får virkelig også nogle fede kontakter og nogle fede mennesker, du hænger med efter, som også er rigtig godt. Ja, altså det bliver i hvert fald en super fed produktion, og jeg synes, I skal se det her klip, og så synes jeg i hvert fald bare, I skal nyde festivalen og prøve at komme og se, ja. Multiforestillingen er en begivenhed, vi har hvert eneste skoleår, og det er både for 1., 2. og 3. G'er. Og så kan man melde sig til det, man er god til. Altså hvis man gerne vil spille skuespil, kan man være med på skuespilholdet. Hvis man er god til at spille musik eller synge, kan man være med på det hold. Hvis man er god til at danse, kan man være danser i forestillingen. Vi har også et stort backstagehold, både inden for PR og lys og lyd. Og så ender det jo ud med at vise den her. Fedt at være der, fordi du lærer nye mennesker at kende. Altså, jeg har lært en kæmpe masse nye mennesker at kende, tværs over de forskellige klasser og forskellige årgange. Yes, og håber I fik noget god information omkring multiforestillingen der. Altså, vi har mange events her på Ørestad. Et af de rigtig fede events er selvfølgelig Asta Film Festival, som vi ikke har snakket om endnu. Ja, altså det er jo også mange andre arrangementer, som vi har her på Ørestad. Asta Film Festival er en af dem. Og vi skal, ja, det er jo for eksempel, hvor vi kigger igen på vores mediefagstudieretning, hvor vi ser nogle af de film, som der bliver lavet der. Ja. Men noget andet, det er vores 130 timers pulje, som vi også har her på Ørestad. Ja, 130 timer, det er jo sådan lidt kompleks ting, men det er sådan noget, hvor du skal være en del af en masse udvalg, og så have det rigtig sjovt. Du kan for eksempel en del af samling, som mig og Sofus tydeligvis er, og så kan I få de point, og I kan også være en del af multiforestilling eller andre ting. Og det er virkelig fed måde at møde nye mennesker, og få nogle nye kontakter, og få nogle nye skills. Ja. Og ja, så tager vi op til studiet, hvor vi får høre lidt mere om det her. Hej igen. Som en del af den nye gymnasiereform, som trådte i kraft sidste år, så kom der også det her, der hedder 130-timerspuljen. Og det foregår sådan, at man skal optjene nogle point i løbet af sin gymnasietid. Men det kan godt være ret besværligt ligesom at sætte sig 100% ind i. Og derfor har vi fået besøg af Mette, som er lærer her på skolen. Og Mette, kan du ikke lige forklare os, hvad er 130-timerspuljen, og hvad går den ud på? Jo, 130-timerspuljen består af timer taget fra alle fagene. Så man har taget en timepulje for alle fagene, som nu indgår i en fælles pulje. Og så er tanken, at det skal være en individuel pulje for jer elever, ja. Hvor I kan kvalificere nogle af de ting, som I måske godt kunne tænke jer at blive bedre til, eller hvis I har nogle særlige talenter, som I gerne vil arbejde videre med, for eksempel at lave sådan noget live streaming, som I gør. Ja. Og nu, som du siger, man også kan gøre det i undervisningen, men kan man tjene de her point ud over undervisningen? Ja, det kan man. Vi har jo på Ørestad Gymnasium nogle obligatoriske ting, som I alle sammen skal igennem. I får point. Vi opgør det i point. Vi får et point for læselyst, og I får point for nogle skrivekurser i dansk og matematik. Men derudover er det op til den enkelte elev at finde ud af, hvad de vil bruge deres individuelle tid på. Ja. Og det kan være multiforestilling eller livestreaming, eller deltage i åben hus, eller gå til foredrag på universiteterne, eller science og saftevand. Ja, det er i hvert fald super dejligt, at man kan få lov til at dyrke sine interesser i skoletiden og sammen med sine kammerater. Mm. Er der andre tilføjelser, som du synes er vigtige at få med i forhold til det her? Jeg synes, at det er vigtigt, at man som elev i hvert fald tænker over, hvad det er, der interesserer en, samtidig med, hvor det måske er, at man kan opkvalificere noget, hvis man har nogle særlige vanskeligheder i et bestemt fag, som man måske afslutter til sommer, så er det måske en god idé at lige bruge lidt mere tid i 130 timers puljen på at gøre sig klar til eksamen til det fag, sådan, så man
så man ikke, så man i hvert fald føler, at man har gjort alt, hvad man kunne for at få og noget ud af det. Er der sådan minimum antal point, man skal have optjent per skoleår? Ja, det er der. Det findes jo alt sammen inde på vores 130 timers site, men jeg mener at huske, at det er 30 point i 1. G, 40 i 2. G og 30 igen i 3. G. Ja. Så bliver det 100 point i alt. Hvilket måske ikke helt rimer på 130 timer, men 100 point. Yes. Ja, sådan har vi valgt at gøre det. Ja. I hvert fald så skal man nok få meget mere af det her vide om det her, når man starter i gymnasiet. Ja. Men tusind tak til dig, Mette. Det er dejligt, at du lige giver et overblik. Og vi skal så videre til vores dejlige Angers. Ja, og tusind tak til vores værter og for at høre lidt om 130 timers puljen. Det var super spændende. Ja, og nu er vi sat over til vores newsdesk, som har nogle flere facts. Men hvad skal vi snakke om? Ja, tak Angers. Og vi kan se, der har været rigtig mange rundt og kigge på alle studieretningerne. Og det er jo sådan, altså efter grundforløbet, der skal du vælge din studieretning. Og der er jo fire overordnede studieretninger. Og der er kunstnerisk, sproglig, samfundsfaglig og naturvidenskabelig. Mm. Præcis. Og det, der er lidt særligt ved Ørestad Gymnasium, det er, at vi også har en studieretning med mediefag, hvor at vi har det på A-niveau. Og det er der kun tre skoler i Danmark, der har, så det er lidt specielt for os. Ja. Og hvad tror du, man skal tage højde for, når man skal vælge sin egen studieretning? Jo. Altså, jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man går på en studieretning med nogle fag, der synes, man synes er sjove. For eksempel synes jeg, at verdensforhold var rigtig sjove, så jeg valgte en globaliseringslinje. Så altså, hvis man er engageret, så bliver det bare så meget sjovere at skulle gå i gymnasiet. Ja, altså jeg har også valgt musik på A, fordi jeg gerne ville have noget kunstnerisk. Så altså, det er jo klart den bedste mulighed for at få noget, man engagerer sig i, og det er bare altså, det er så meget federe. Ja, så det er virkelig, hvis der er et råd, man skal have med, når man skal vælge studieretninger, så er det at vælge noget, man synes, der er sjovt. Ja, fordi altså, man kører rigtig hurtigt død i det. Ja. Og ja. Det er mega fedt i hvert fald. Og også generelt lærerne på Ørestad, de synes, det er meget sjovere at undervise, hvis der er nogle elever, der synes, det er sjovt, det de laver. Ja, at vi har jo også selv rigtig meget altså, indflydelse på undervisningen. Og få lov til at være med til at bestemme, hvad det er, vi gerne vil undervise i, faktisk. Ja, i visse tilfælde. Mm. Så det er også mega fedt, der er så meget medbestemmelse ind over det at gå i gymnasiet. Og det er også sådan, at skiftet fra folkeskole til gymnasiet er lidt anderledes, fordi man i gymnasiet, der bliver forventet en del mere af en, men lærerne, altså ansvaret ligger sgu også på en selv. Så man har en meget større ansvarsfølelse, og det gør også, at man har lyst til at yde meget mere. Ja, man får jo, altså, man har jo ansvar for egen læring. Og ja. Altså, det er jo prepper jo en super godt til livet efter, hvor man, hvis man skal ud på arbejdsmarkedet, så er det jo godt at have det drive til at selv at gå i gang. Lige nøjagtigt. Ja. Yes. Og nu skal vi hen til vores anker, Sofus og Mette. Ja, og tak til vores newsdesk. Nu skal vi over til salen. Ja, ned til vores talkshow, så se med her. Gæster. Hjertelig velkommen til Åbent Hus her på Ørestad Gymnasium. Mit navn er Alexander, og jeg går i 3.G. Jeg har vært her, Celine. Hun vil høre igennem aftens program. Så take it away, Celine. Tak. Jamen, den er ikke... Jo, så. Jamen, jeg hedder Celine, og jeg går i 2.H her på Ørestad Gymnasium. Og vi har jo valgt at lave det her talkshow for at give jer, kommende Ørestad-elever, et indblik i, hvordan hverdagen er her på skolen. Så derfor har vi inviteret rektor op og to elever. Og hvis I lige vil introducere jer selv. Ja, jeg hedder Jonas. Jeg er rektor på Ørestad. Jeg hedder Carl. Jeg går i 2.B. Jeg hedder Clara, og jeg går i 3.B. Ja, og Jonas, du er jo rektor her på Ørestad Gymnasium. Hvordan vil du beskrive skolen? Jeg vil beskrive den på den måde, som I nok har lagt mærke til, at vores bygning er meget anderledes end de fleste andre skolers bygninger er. Med den store trappe op, som I måske har været op af, ellers skal I gøre det lige om et øjeblik. Det giver et helt andet læringsmiljø på vores skole end på andre skoler. Så vil jeg sige, at vi er en stor skole. Vi har 1250 elever, så vi har rigtig mange valgmuligheder. Vi har rigtig mange forskellige studieretninger, rigtig mange valgfag, man kan vælge imellem. Og rigtig mange forskellige aktiviteter, som man kan engagere sig i. Så er vi en global skole, en digital skole og en changemaker skole, og det kan vi snakke noget mere om lidt. Ja, og nu nævner Jonas jo, at det her det er en stor skole, og at den jo har en speciel arkitektur. Og Clara, hvilken effekt har det på undervisningen?
Jamen, skolens arkitektur har jo en stor effekt i form af, at vi jo har de forskellige læringsmiljøer. Vi har de åbne læringsmiljøer, men vi har jo også de lukkede læringsmiljøer. Og i de åbne læringsmiljøer, så er der meget gruppebaseret undervisning, hvor at eleverne opfordres til at selv tage initiativ til undervisningen. Men vi har jo også de lukkede miljøer, hvor der lidt mere er klasseundervisning. Man kan sige, i forhold til de åbne miljøer, så med det at selv at tage initiativ, så lærer vi jo faktisk også noget fra, som vi kan tage med i fremtiden, og det er jo nok også det, som har en ret stor indflydelse på de fremtidige uddannelser, at netop at selv tage initiativ. Ja, og Jonas, det er jo ikke kun arkitekturen, der er særlig her ved Ørsted Gymnasium. Vi har jo også en lidt anderledes måde at føre undervisning på. Vil du ikke fortælle lidt om skolens digitale profil? Jo. Ørsted Gymnasium er en digital skole. Det betyder, at man har sin computer med hver dag. Og vi har som mål, at vi udnytter alle de muligheder, der ligger i sådan en computer. Den kan en hel masse ting, som man ikke nødvendigvis bruger til hverdag. Vi bruger Google Sites, som er et Google-platformen, hvor man har alle sine materialer liggende. Man får sin lektie for derinde, man får sine arbejdsopgaver og arbejdsspørgsmål. Og hvis I går op og kigger på design, så kan I se et eksempel på, hvordan hele eksamensmaterialet ligger derinde også. I de forskellige fag bruger man de forskellige digitale værktøjer, som findes til fagene, og nogle bruger man i mange fag. Og det er noget af det, som vi lægger rigtig meget vægt på, at vi uddanner vores studenter til at være kritiske brugere af den her teknologi, så man ved, hvornår man skal bruge den, og man også ved, hvornår man skal lade være med at bruge den, og gøre noget andet i stedet for. Fordi vi vil gerne have, at vores elever og vores studenter er medskabere, at det er dem, der har magten over teknologien, så det ikke er os, der bliver bestemt over af teknologien. Og det synes vi er rigtig, rigtig vigtigt for ja, vores studenter. Og Carl, du er jo ligesom Clara elev her på skolen. Hvilken effekt har det digitale i undervisningen? Jeg synes, det har en rigtig, rigtig fed effekt. Det gør helt klart noget helt specielt, at man ikke skal gå rundt med en tung skoletaske hele tiden, men at man bare har alting på sin computer, og at det også er centreret i Google Sites, som Jonas også nævner, og at man i det hele taget også bare kan få undervisning virtuelt med de diverse programmer, som vi bruger i undervisningen. Ja, og Jonas, som du også nævnte før, det her er jo en rigtig stor skole, og hvilken effekt har det? Det har den betydning, at man kunne jo være bange for, at man bliver væk, når der nu er så mange mennesker. Og det gør vi en stor indsats for, at man ikke gør. Vi har som mål, at alle her på vores skole skal være i stand til at tage ansvar for deres eget liv. Vi arbejder under den hat, som vi kalder for changemaking, altså at man skal være i stand til at gøre en forskel, når man er færdig med at være elev her. Det er ikke noget, man behøver at kunne, når man begynder, men vi har som mål, at det skal man kunne, når man er færdig med at gå hos os. Og det er noget, vi arbejder målrettet med, at man kan gøre en forskel for sig selv, så man ved, hvordan man vælger, og når man lader være med at vælge. At man kan gøre en forskel for sine klassekammerater, for skolen og for resten af samfundet, og måske i det hele taget for hele verden. Vi synes, det er et stort mål og en flot målsætning, som vi arbejder med hver dag. Og det er vi ret stolte af, at vi giver os i kast med. Ja, og nu siger Jonas jo changemaking, og Clara, vil du ikke fortælle lidt om, hvad det er for dig? Jo, changemaking for mig, det synes jeg kan se i det udvalgsliv, vi har her på Ørsted, fordi man kan jo sige, at hvert udvalg her på Ørsted, det er jo oprettet med henblik på at gøre en forskel inden for et bestemt område. Hvis jeg så ser det i forhold til mit eget udvalg, så er jeg jo formand for OD-udvalget, som står for Operation Dagsværk-udvalget. Og vi opfordrer eleverne her på Ørsted til at tage aktiv del i frivilligt arbejde på global plan. Derved så synes jeg, at changemaking kan ses ud fra to aspekter. Det første aspekt er netop, at jeg selv synes, jeg får noget ud af, at jeg selv synes, jeg kan gøre en forskel i form af, at jeg gør en forskel for mig selv, men jeg gør også en forskel for andre på global plan. En forskel for mig selv kunne være, at jeg har fået nogle kompetencer, som ud fra at lede udvalget, men også at koordinere årets projekt. Derudover så synes jeg også, at mit udvalg vil jo faktisk ikke kunne bestå, hvis der ikke generelt var engagerede elever her på Ørsted, der vil gøre en forskel for folk, der har brug for det. Og det er jo netop noget, som rigtig mange gør her, fordi de netop er indforstået med hele changemaking-begrebet, og hvad det vil sige, og hvilke kompetencer de kan få ud af det. Ja, og Carl, nu fortæller Clara jo, at hun er formand for OD-udvalget, og du er jo med i elevrådet, og vil du ikke fortælle lidt om det? Jo, altså elevrådet, det jo, skal jo helt klart være elevernes talerør til bestyrelsen og til lærerne, så vi kan få
ændret nogle ting på skolen, hvis der er behov for det, og så vi kan skabe den bedst mulige skole. I elevrådet så arbejder vi sådan, både med små ting, men også med sådan store ting. Altså, vi har fået sådan nogle knæer på toiletterne, så man kan hænge sine jakker der, hvis man har brug for det. Og vi har også fået elevlounges, og så arrangerer vi også nogle events og demonstrationer, hvis der er noget, som ligesom til at berøre os, som vi enten er enige eller uenige i. Ja, og men er der andre muligheder for dem, som ikke er en del af lige de udvalg, I er med i? Det synes jeg, der er i form af, at vi har jo mange udvalg. Vi har jo for eksempel OIG Grøn, som er et miljøudvalg, der gør en forskel for, at vi skal have det godt. Sådan, at der skal være mere miljøbevidsthed her på Ørestad. Derudover har vi også filmudvalget, som mødes og ser film en gang om måneden. Ja, så vi har mange udvalg faktisk. Så er der også noget, som man kan altid også lave sit eget udvalg, hvis man har behov for det, hvis man synes, der mangler et udvalg. Der er for eksempel nogen fra min klasse, som har skabt deres eget udvalg, som hedder debatudvalget, hvor man kan mødes og debattere nogle ting, som man synes er vigtige at debattere. Ja, og nu har vi jo hørt lidt om de udvalg, der er her på skolen, og hvilken effekt bygningen har på undervisningen. Så her kommer en lille video om hverdagen som elev her på Ørestad Gymnasium. Velkommen til Ørestad, et gymnasium. Velkommen til moderne undervisning. Gymnasiet præget af moderne undervisningsmetoder og ingen brug af fysiske bøger. Det faglige er lidt mere specielt på Ørestad. Det er sådan, at vi har tre forskellige læringsmiljøer. Vi har sådan, der hedder gruppemiljøer, vi har normale klasselokaler, og så har vi også noget plenum. Og det, der er med de her lokaler her, det er, at man faktisk har muligheden for at bevæge sig frit. For eksempel kan man gå fra den normale læring, hvor man lærer noget af ens lærer i et lukket lokale, hvor man får normal læring. Og så går man over til gruppemiljøerne, og derefter begynder at lave gruppearbejde, hvor man så arbejder med firmandsbord eller et eller andet. Ikke? Og det fungerer faktisk super fedt, fordi på den måde så har man faktisk mulighed for at gå fra noget active learning, hvor man lærer noget indlærte ved behørelse, men til så gå hen faktisk og lave noget active, hvor man sidder og diskuterer og har mulighed for at vende emnerne med hinanden. Det sociale liv på EG synes jeg fungerer rigtig godt. Alle har et rigtig godt bånd til hinanden, og vi sørger rigtig meget for, at folk kan komme udenfor. Elevrådet er begyndt at lave sådan sportsaftener på en lørdag for eksempel. Og vi hører, der kommer til at være mange andre ting, som lektiecaféer i weekenden. Bare sociale arrangementer, hvor alle kan komme og ligesom mødes. Det vi laver i elevrådet, det er, at vi lytter til, hvad resten af eleverne på skolen gerne vil have, vi skal gøre. Og så prøver vi at lave nogle tiltag, som så kan ændre skolen, så den passer bedre til eleverne. For eksempel har vi lavet en elevlounge, fordi der var et ønske om, at der skulle være et sted på skolen, hvor man kunne hygge sammen med sine venner efter skolen. Og så også bare små ting, som sådan, vi manglede et sted at hænge vores jakker, når man var på toilettet. Så vi har også fået knager på dørene og sådan noget. Så både store ting og små ting er noget, som elevrådet kan tage op, hvis det er noget resten af eleverne ønsker. HIG Events arrangerer både festerne og caféerne her på skolen. Der er cirka 5 fester om året. Det varierer lidt år for år. Med forskellige temaer. Det kan være ravefest eller farvefest. Så har vi DJ's på hele aftenen, og nogle gange har vi også fået kunstnere ud, der har givet på numre eller to. Okay, events, det er en virkelig god mulighed for at snakke med rigtig mange, og det samme til festerne og caféerne. Så ja. Og Kasper, hvis vi lige starter med dig. Prøv at forklare lidt om, hvordan det er at gå fra folkeskole til så at starte i gymnasiet. Jamen, det er jo selvfølgelig et stort spring at komme fra folkeskolen og så selvfølgelig til gymnasiet. Fordi man nu i folkeskolen har været sammen med nogen, man har gået i klasse med i 10 år. Og det er nogle helt andre ting, som man ligesom arbejder med i folkeskolen, end man arbejder med i gymnasiet. Jeg kan godt også forstå, hvis nogle elever er lidt bange for at tage det spring. Men man skal ikke være bange, man skal bare have fødderne på jorden, og ligesom forstå, at det nok skal være okay, og man nok skal kunne komme igennem gymnasiet. Og Kasra, du er jo en del af anden årgang med den her nye reform. Hvordan oplevede du at gå i grundforløbsklasserne? Jamen, det at gå i grundforløbsklasse, synes jeg har været rigtig positivt.
Fordi at når man kommer som ny elev på Ørestads Gymnasium og kommer ind i de her grundforløbsklasser, så er man jo selvfølgelig lidt nervøs for at møde nye elever, og især når man kommer med måske nogen, man aldrig har mødt før. Så derfor synes jeg, det er rigtig fedt at komme ind i de her grundforløbsklasser, fordi at de fokuserer meget på de sociale relationer, man danner sig på Ørestads Gymnasium. Du siger lidt om sociale relationer. Hvilke ture og hvordan er det ligesom blevet rystet sammen? Hvad har I været på endnu? Jamen, vi har jo været på det, der hedder en introtur sammen med vores GF-klasse og også med vores studieretningsklasse. Og med den her introtur, så bliver man sådan rigtig rystet sammen. Man kommer ud i en skov, og så sover man i en tipi. Og det kan selvfølgelig være lidt hårdt en gang imellem, hvis man er der i 3 dage. Og man sover i tipi sammen og kan ligge meget tæt. Men det er virkelig hyggeligt, og det er virkelig noget, som man bliver slået sammen af, og man lærer hinanden på et helt andet niveau. Ja, nu kender jeg dig jo privat. Og jeg ved, du kommer fra Odense. Ja, okay. Det er jo forkert, det skal ikke forstå sådan. Jeg ved, du kommer fra Odense, og da du flyttede til København, der kendte du hvor mange? Nul. Ingen, du kendte simpelthen ingen. Og da du startede på Ørestad, der kunne jeg forestille mig, at der var nogen, der havde samme scenarie her i salen, at man ikke kender nogen, som kommer til at starte på Ørestad Gymnasium. Hvordan var det? Det var selvfølgelig svært, når man kommer hele vejen fra Odense af, og virkelig har ingen relationer overhovedet i København heller. Så var det selvfølgelig svært at starte på et helt nyt gymnasium med helt nye elever, helt nye mennesker og helt nye ansigter. Men det, som man skal fokusere på, som jeg også selv fokuserer på, det er, at et hej til en anden person er nok til at starte en samtale, til at man ligesom kan blive venner med de personer. Og man skal slet ikke være nervøs for at snakke med andre mennesker. Altså, de bider ikke, og de er meget søde, dem her på UEG, så man skal bare tage op med åbne arme. Tak skal du have. Og Jonas, nu har vi jo hørt en del om skolens ånd, og hvordan det er at starte her og sådan noget, men Ørestad Gymnasium er jo helt specielt, og vi har nogle studieretninger, som der ikke er andre, der har på samme måde. Kan du ikke forklare lidt om dem? Jo, det kan jeg. De fleste studieretninger, som vi udbyder, og vi udbyder rigtig mange, det er de samme, som man udbyder på alle gymnasierne, fordi sådan er gymnasiesystemet i vore dage. Men hos os er der 2 studieretninger, som er helt særlige. Den ene kalder vi for Global Society Class. Der har man samfundsfag på A-niveau og engelsk på A-niveau, men det særlige er, at undervisningen i de 2 fag og i historie foregår på engelsk. Så man arbejder rigtig meget med det engelske sprog, fordi det spiller selvfølgelig ind i de andre fag også, at eleverne her rigtig gerne vil arbejde med engelsk og på engelsk. Man tager afsted på 2 rejser med den her, på den her studieretning. Så det er et eksempel på, hvordan vi er globale hos os. Den anden studieretning, som er særlig, det er mediefag på A-niveau og engelsk på A-niveau. Det er kun hos os, man kan få den studieretning. Og det udbyder vi her. I kan jo se det i dag, hvordan vi har en lang tradition for at bruge kameraer i alle afskygninger og arbejde med medier og streaming. Det er sådan set også sådan, vi laver morgensamling på Ørestad Gymnasium. Så hele det her mediefagsspil, det er noget, vi bruger rigtig meget energi på. Så hvis man er til det, så er det hos os, man skal søge ind, fordi det er her, man har det. Mm. Og apropos mediefag, Liva, du har jo mediefag på A-niveau. Ja. Hvorfor valgte du den linje? Altså, jeg har altid haft en rigtig stor interesse inden for noget omkring medieverdenen. Jeg drømmer selv også om at arbejde med det, når jeg bliver voksen. Men det var også bare det her med at lære folk at kende. Sådan, det, som Jonas også nævner, det er lige præcis Ørestad, man skal vælge, hvis man tænker, at det er sine interesser. Fordi det er så fedt at møde andre mennesker, som har de samme interesser som en selv. Der er blandt andet en i min klasse, som er YouTuber. Og så har vi også nogen, der gerne vil arbejde omkring sådan noget med at klippe film, når de bliver ældre. Og som jeg selv nævnte, så vil jeg også gerne selv arbejde med det. Så bare den her fælles interesse, man aldrig har oplevet før for folkeskolen, det er bare så fedt, at vi har noget at være fælles om her. Mm. Nu har du mediefag A på din studieretning, ja. Men bruger man også medier i de andre fag på din studieretning? Ja, det gør man nemlig, fordi Ørestad er nemlig meget indstillet på, at nu har vi nogle mediefagselever, de er engageret i sådan noget med at lave film, så hvorfor ikke udnytte det? Vi bruger det i for eksempel historie, der laver vi nogle produktioner, hvor at vi skal selvfølgelig have noget omkring en historisk begivenhed, men så bruger det her mediefagsaspekt og laver nogle film i stedet for, så det også bliver lidt mere praktisk og sjovere, og det synes jeg bare er sindssygt fedt, at lærerne også er indstillet på, at vi også er klar på det. Så ja, der er også de her udvalg, som er blevet nævnt, og
Jeg er blandt andet med på den her morgensamling, hvor jeg også kan bruge det, og det der TV2 Lorry, hvor vi laver nogle indslag. Og det er bare så, altså alle kan selvfølgelig være med, lige meget om de går på en naturvidenskabelig eller en mediefag så her. Så man skal ikke have mediefag for at være noget af det? Nej, det skal man ikke. Men det er rigtig rart at have den her viden med i rygsækken, når folk snakker om de der begreber, man ikke rigtig har hørt om før. Så er det fedt, at du ligesom har lært det i undervisning. Og jeg vil virkelig, virkelig anbefale, at man melder sig til sådan et her udvalg. Fordi det er bare en rigtig god måde at møde endnu flere, der har den samme interesse som en selv, og lære folk at kende på tværs af klasserne. Så ja. Fedt. Og Jonas, hvis nu man sidder som elev derude og overvejer at starte på Ørsted Gymnasium, kan du så ikke lige fyre et godt råd af til dem? Jo. Så skal man tage det helt roligt, fordi man begynder i første G, og så har man 3 måneder, hvor vi hjælper vores dygtige lærere og vores søde elever, de hjælper med det, som plejer at være svært at vælge undervejs. Og så har man 3 måneder, hvor man bliver taget i hånden og får hjælp til at træffe alle de valg, som kan synes uoverskuelige, når man begynder. Og det har vi rigtig meget erfaring med, så det skal man bare slappe helt af med. Fordi det plejer vi at lykkes godt med at få hjulpet eleverne til. Og så vil jeg sige, at man skal være indstillet på at gå i gymnasiet og lave en masse forskellige sjove ting. Og nogle gange kan det være hårdt, og nogle gange kan det være rigtig spændende. Men man får i virkeligheden mulighed for at arbejde sammen med rigtig mange mennesker her, men også ude i den store verden, fordi vi har partnerskoler mange steder i verden, og det kan man udnytte, hvis man synes, at det er spændende også. Så det gode råd er, tag det helt roligt, fordi I skal bare komme her, så har vi hænder nok til at hjælpe jer. Så gå op og snak med nogle af de 150 elever, som er til stede i aften. De er oppe på alle vores etager op ad trappen. Og så kan I få svar på stort set alle spørgsmål, tror jeg. Og med det sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak til dig, Liva, og til dig, Kasser, og tak, Jonas. Tak, fordi du måtte komme. Og inden I smutter, så har Celine lige noget at runde af med. Ja, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I kom og så vores talkshow. Jeg håber, I har fået en masse viden, og I er nu velkomne til at gå op til udvalgene og studieretningerne rundt på etagerne, og bare de er klar til at svare alle jeres spørgsmål, så bare stille løs. Tak. Ayo, hvad så, UIG? Ja, ja. Det er jeres værter, Sofus og Mati. Yes. Vi vil fortælle lidt om UIG igen, og hvad vi laver her, hvordan hverdagen er på UIG. Yeah. Hvad er det egentlig, vi har på UIG? Så vi vil gerne starte med en lille indslag om hverdagen her på UIG, så se med. Hvordan forløber en typisk dag på Øresund Gymnasium så for jer? Altså, vi møder jo ind klokken 8, og så sidder vi lige og slapper lidt af og snakker med vores venner, inden skoledagen starter. Og så er det jo bare i gang med at lære en masse spændende ting. I jo startet her i år. Hvordan synes I, det var at starte på Øresund Gymnasium? Det var lidt sjovt. Det var lidt sjovt. Altså, jeg kom fra en meget lille skole på omkring 300 elever, ikke? Og så kommer man til sådan en her kæmpe skole, hvor der lige pludselig er plads, og der er også plads til alt. Det er en meget multikulturel skole, vil jeg sige. Der er virkelig plads til alt, og det kan være i hvert fald i min nye klasse. Hvad synes du om de gruppemiljøer, der er på Øresund? Jeg synes, det er rigtig fedt i forhold til andre skoler, sådan, hvor det er lukkede lokaler, men så her er det sådan nogle åbne lokaler. Vi har også Mediebyen, som er bygningen, som ligger over i Fields, som vi også har timer i, og det er super fedt at få noget variation med, hvor vi er. Det kan godt være lidt stressende, hvis du har moduler, du skal skynde dig over i Mediebyen, men det er super fedt at være der, fordi du får lidt variation i lokaler og sådan noget. Og så er det også det er der, vi har vores kamera og studie, som vi bruger i mediefag. Dagligdagen på Ørestad, den er helt fin. Det er meget rart at komme i skole hver dag. Ja, dagligdagen den er super god, og der er meget sådan positiv energi rundt omkring på gangene og trapperne. Yes, jeg håber, I fik et godt indblik på hverdagen her på UIG.
så vil vi gerne sætte det videre til noget mere specielt. Vi kan jo lige snakke først om, det er jo en fantastisk hverdag at gå her på UEG. Altså, jeg nyder det i hvert fald. Selvom der er lidt mange trapper og sådan noget, så kan jeg love jer for, at det er i hvert fald en god skole at gå på. Ja, det kan godt være, at det er lidt lange moduler, vi har her på Ørsted, men det er det, der gør specielt jo. Ja, det er jo en sjov slags undervisning, vi har, og det er jo rigtig dejligt at prøve noget lidt anderledes, især i forhold til den kedelige folkeskoleundervisning, så I nok har oplevet på det seneste. Ja, så nu er vi sat op til vores newsdesk, så se med her. Så siger vi tak til Sofus og Matti, og mit navn er stadig Lulu, og jeg går i 2. M. Ja, og jeg hedder Siv, og jeg går i 2. F. Ja, og vi er stadig igen jeres fantastiske newsdesk værter i aften. Ja, præcis. Og der er jo mange ting, der er rigtig spændende ved at skulle starte i gymnasiet, så man kunne godt undre sig over, hvordan det fungerer med afleveringer og lektier og fravær. Og det kan vi godt forstå, for vi har siddet i præcis samme situation selv. Og det kan godt virke lidt besværligt, indtil man lige fanger det. Ja, altså det foregår sådan, at lektien de ligger på fagets site, hvor lærerne løbende lægger lektier og modulplaner ind. Og det varierer lidt, hvor meget der er fra gang til gang, men du kan regne med at cirka at lave sådan 1-2 timers lektier om dagen. Ja, og når du kommer til afleveringer, så kommer det også rigtig meget an på, hvilken årgang du går på. For det foregår sådan, at du i 1. G ikke har lige så mange elevtimer, som du har i 2. og 3. G. Ja, altså nu går vi jo 2. G, og det kan godt være lidt stramt nogle gange. Og fordi vi har mange flere afleveringer end i 1. G, og det skal man lige vende sig til. Og elevtimerne på afleveringerne er sådan en guide til, hvor lang tid din lærer forventer, du bruger på de her afleveringer. Ja, og alle afleveringerne og modulerne, dem finder man på Lektio. Og Lektio, det er en hjemmeside, hvor du afleverer dine opgaver og også finder ud af, hvilket lokale du skal være i. Ja, så det kan altså sagtens betale sig at lige at bruge 17 kroner om året på Lektio-app, for du kommer altså til at bruge den rigtig mange gange om dagen. Lige at tjekke, og hvis folk ændrer og sådan noget, så det er rigtig praktisk. Det er virkelig en af de bedste køb, jeg har gjort mig. Ja, og nu skal vi tilbage til vores anker, Sofus og Matti. Og tak til vores newsdesk for det dejlige indslag. Ja. Nu skal vi videre til noget lidt andet, altså hvordan den første dag på skolen her er. Altså hvordan man ligesom oplever den første dag. Hvordan var din første dag, Messi? Min første dag, må jeg være helt ærlig at sige, den var lidt akavet, men man blev rigtig god venner med dem rigtig hurtigt. Det var, jeg kom her på skolen, mødtes med dem ude inde i lokalet på skolen selvfølgelig, og så tog vi ud på byparken og havde nogle lege med nogle tutorer, og så virkelig lærte hinanden at kende. Ja, det er rigtig hyggeligt den første dag, også for mig. Jeg oplevede helt klart også den der. De tutor, vi har på Ørestad og byparken og sådan noget, det var super hyggeligt, og man fik et rigtig godt indtryk af hinanden. Og så, det er jo grundforløbsklasserne, man kommer ind i der, og senere kommer man ind i de rigtige klasser. Var den rigtige klasse også okay for dig? Den rigtige klasse var rigtig fed også, og det er virkelig fedt, vi har haft de grundforløbsklasser, fordi det betyder bare, at du har nogle connections ude fra din klasse, og det betyder, at du kan have lidt flere, ja, bare kontakter generelt på hele skolen. Og der er også rigtig, der er rigtig mange andre måder, du kan også få kontakter. Altså, for eksempel OEG Games, som er senere på måneden, den dag, der hvor du starter. Og så, ja. Ja, altså det giver også sådan en indtryk af de forskellige fag, man kan have og sådan noget, før man vælger sin studieretning, som vi senere også vil snakke om. Men ja, OEG Games og sådan noget, det er også super spændende. Det ligger også inden for den første måned af skolegangen. Og ja. Det er også samme dag som introfesten, som også er super fed. Men OEG Games først, det er jo en slags idrætsdag her på OEG, hvor vi klæder os ud, og vi laver lege, og vi danser, og vi gør hvad inden. Altså angående idræt er vi også på højskole jo, med vores, jeg er usikker på, om det er grundforløbsklasse eller vores nyere klasse, men i hvert fald er vi på højskole, hvor vi så lærer dem at kende igen, og virkelig hygger os. Og så er vi også på introtur jo. Idrætshøjskole er også super fedt, fordi så får man prøvet nogle forskellige sportsgrene og sådan noget, det er især fedt. Men OEG Games, det er helt klart en af de store dage. Det er også en af de dage, OEG er rigtig kendt for, fordi det er sådan en spændende slags idrætsdag. Og vi har faktisk et lille klip om OEG Games her, så se med. Bye, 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 bye
Det var et super fint klip på OEG Games, hvor man så lidt, hvad det handlede om. Men yeah. De fleste ting på OEG bliver jo dannet af, eller lavet af eleverne, som kommer fra sådan nogle udvalg, vi har på skolen. Og hvilket slags udvalg er det, vi har med til? Altså, vi har jo alt fra elevrådet til OEG Grøn og alt det. Men vi har også TV2 Lorry. Og op på TV2 Lorry har vi fået Karma, som også er vores chefredaktør her hos Samling. Så vi går op til hverdag nu, og så kan I snakke med det Karma. Velkommen til den her samling. Mit navn er Liva, og jeg går i 1. H. Ja, og mit navn er Celine, og jeg går i 2. H, og vi er værter her, Thorsten. Ja, og her på Ørestad, der har vi en hel masse udvalg. Og et af dem, det er blandt andet TV2 Lorry, som du, Karma, er med i. Og kan du ikke lige forklare lidt, hvad er det? Jo, men altså, TV2 Lorry-udvalget, det er jo et samarbejde, vi har alle de der kameraarbejde. De der monitorer, sat op i loop og sådan noget, så var jeg. Og det er egentlig bare alt mellem himmel og jord, som vi kan lave på dem. Ja. Og Karma, vi har jo en delt formandspost i Lorry-udvalget, og hvad er det, vi laver som formand blandt andet? Jamen, altså som formand, der sørger vi jo for, at vi laver nogle møder, hvor vi får nogle idéer til de her indslag, vi skal lave, og så følge op på, om folk de får lavet det, de skal, og så sender dem afsted til Lorry. Og så bagefter, når vi har lavet indslaget, og det er blevet sendt, så får vi jo noget feedback, så vi hele tiden ved, hvad vi kan gøre bedre, eller hvad vi mangler, eller et eller andet. Ja. Og er det kun medieelever, der er i Lorry? Nej, overhovedet ikke. Altså, det er jo tit medieinteresserede elever, men man behøver overhovedet ikke at have mediefag som en linje. Det er kun for hyggens skyld, man skal være der for at få noget god erfaring. Så det kan også bare være, hvis man har en hel masse interesse for selv at stå og lave et indslag. Nu nævner du lige det der med TV2 Lorry. Har I nogensinde haft nogle indslag, som er blevet sendt i direkte fjernsyn? Det har vi. Og vores nyeste indslag, som faktisk er blevet ret populært, det er det med de nye fraværsregler. For det er jo ret aktuelt lige nu. Og det er der en hel masse, der godt gider at se. Og det blev faktisk sendt, og det var der rigtig mange, der synes var rigtig fedt. Fordi der er mange, der går og ikke rigtig ved, hvad det handler om. Ja. Og der er måske nogen, der sidder og tænker, jeg gider ikke gå ind i et udvalg og så skulle lave et eller andet bestemt og følge nogle regler. Mm. Altså, er der regler? Altså, der er jo selvfølgelig nogle regler for, at man ikke må lave mega hardcore druk eller sidde og lige ryge en joint eller et eller andet på dit indslag. Men ellers så er der faktisk ikke nogen regler. Og det hele gælder om, at det er en proces, så man skal bare lære af det. Så nej, der er ikke nogen regler overhovedet, nærmest. Ja. Så man laver simpelthen bare det, man har lyst til? Ja, det gør man, og vi kommer også, vi finder på idéerne selv. Så det kan jo være alt fra, man står i sit køkken og bærer en kage, til at man står og snakker om de her fraværsregler, eller så har vi faktisk også lavet et rigtig fedt sådan, portræt af en elitesvømmer her for nyligt. Ja. Så det kan være alt muligt. Fedt. Det er en god måde ligesom at dyrke sin interesse ja, på. Ja, præcis. Og ja, tusind tak. Hvad var det egentlig, der gjorde, du meldte dig ind i Lorry-udvalget? Jamen altså, jeg har selv en mediefagslinje, så jeg synes bare, at det var en helt vildt fed mulighed for selv at kunne have et eller andet formål med det, man laver. Så kunne det jo komme på direkte tv, så det kunne være. Det tror jeg, der også er mange, der synes, at det er fede ved det. Men det, så har man ligesom et formål for det, man laver. Ja. Så du er glad for, at du har meldt dig ind? Det er helt klart. Nu er jeg også blevet formand sammen med dig. Ja. Så jeg laver ikke så mange indslag mere, men jeg synes helt klart, at det har været en sjov oplevelse, og det er det stadig. Ja. Mm. Så siger vi tusind tak til Karma, og så skal vi videre til vores Angus. Og mange tak til vores værter og til Karma, vores chefredaktør og medlem af TV2 Lorry. Yes. Og nu har vi snakket lidt om de her fester jo. Og vi har faktisk et lille indslag. Ja. Altså, festudvalget er jo dem, der står for festerne, og det er et udvalg ligesom TV2 Lorry-udvalget. Så de er elever, der står for at lave de her fester og arrangere dem, og det er egentlig super fedt. Så vi har et lille klip her fra nogle af festerne, så se med her. Yes. Jamen, hvad sker der for alt det der? Festerne på Ørestad, de er jo de fantastiske. Vi har det pisseskæg hver gang.
og der er en hel masse forskellige mennesker, og det her er skægt. Der er også vagter, altså ind til festerne, og altid går og holder øje med folk og ser folk opføre sig om. Men der er også lærer ind til festerne, altså en god lærer, som der har et tæt forhold til eleverne, som ligesom føler, man har en autoritær voksen og går til, hvis man har problemer. Jeg er også med i eventudvalget, og der har jeg også nogle gange meldt mig til festerne, hvor jeg står i bar. Og det er bare mega hyggeligt, og man lærer nogle helt nye mennesker at kende. Jamen, altså, Ørestads Fester, det er jo det er nemt, altså. Det er jo bare... Vi har bare en mystelig image, ja. Og der var et super fedt indblik. super fedt indblik i festerne. Og jeg ved i hvert fald, at jeg har nydt godt af dem, og det tror jeg også, du har, ja, alle har de fede fester. Der er masser af fede fester her på EG, og vi har faktisk vores reporter, Gaia, som er herude ved Åben Hus og snakker med nogle muligvis fremtidige elever, så dem ser vi over til nu. Hej, mit navn er Gaia, og jeg står her med Beatrice, som er på besøg her på Ørestad i dag. Og hvad har du været rundt og se? Altså, jeg har faktisk været rundt og se lidt af hvert, men jeg var længst tid ved science-linjen, så det er det, der fascinerer mig mest. Og hvordan var det i forhold til dine forventninger? Altså, jeg forventede ikke så meget, da jeg havde været rundt andre steder, og der fik jeg ikke så meget ud af det. Men jeg vil sige, jeg var positivt overrasket, da jeg så og hørte om, hvad det var, da det virker meget anderledes i forhold til de andre linjer på andre gymnasier. Ja, hvordan anderledes? At folk virkede bare mere entusiastiske. Ja, okay. Fedt. Har du så været rundt og få nogle snacks og sådan nogle ting? Ja, jeg var nede i jeres kantine, og de har faktisk et stort udvalg. Jeg var på besøgsdag her forleden dag, og jeg vil sige, det overraskede mig faktisk også meget, fordi i forhold også igen til de andre gymnasier, der ser det her også bare bedre ud, synes jeg. Ja. Ja, tak, det synes jeg også. Og hvad har så været det bedste fra i aften? Det var igen, da jeg var oppe ved science-linjen. Der var den her elev, jeg snakkede med, meget engageret inden for emnet, og det var bare rart at se, at der var nogen, der synes godt om det, de lavede. Ja. Og hvad så med science-linje? Det er jo oppe på 4. sal. Hvordan har du det med trapperne og sådan nogle ting? Det er faktisk fint nok, fordi jeg godt lide at bevæge mig og motionere og sådan noget. Nå, det var nyt. Det er da fedt. Altså, så synes jeg helt klart, at du skal starte på Ørestad i hvert fald. Er der andet, vi skal nå her i dag? Min veninde er lige kommet, så jeg skal vise lidt rundt, at hvad jeg nu selv har set og sådan. Ja, fedt. Tusind tak, Beatrice. Og tak. Og vi siger tak til Gaia. Som du hører, så er festerne efterhånden blevet et højdepunkt og en tradition her på Ørestad. Og traditioner, dem har vi mange af. Det har vi i hvert fald. Og udover fester og caféer, er der jo selvfølgelig vognture, bogstavsmiddag og blåbogsture. Og selvfølgelig OEG Games. Alle sammen er med til at skabe et rigtig godt sammenhold for klasserne. Præcis, og det er i hvert fald virkelig nogle sjove ting. Og det første møde med traditionerne, det er altså i starten af 1.G, hvor du skal på introtur. Og på introturen, der er du afsted med din grundforløbsklasse, og I bliver rystet rigtig godt sammen. Ja, altså på min introtur i hvert fald, det var super, super sjovt. Altså vi havde underrød ræs og natteløb og bål, og det var mega hyggeligt. Ja, altså jeg husker også min introtur som noget fænomenalt sjovt. Og en anden ting, vi også er fælles om her på EG, det er jo kantinen, så nu skal vi over til et indslag om kantinen. Yes. Så det her, det er kantinen på EG, og vi vil høre folk, hvad de synes om den. Hvad synes I om kantinen? Ja, den er snacks. Hvad synes du om Ørestads kantine? Jeg synes, vi har en fantastisk lækker salat. Ja. Jeg er helt vild med kål og rødfrugt og ting. Jeg skulle sætte hver dag ikke. Kantinen på Ørestad, jeg synes egentlig, den er pissegod for at være helt ærlig. Altså, vi har dagens ret og en masse andre lækre ting, som jeg synes, der gør den i hvert fald lidt mere spændende end alle andre. Hvad synes du om kantinen på UiG? Jamen, jeg synes, det er vildt fedt, at kantinen den, ændrer deres udvalg hver uge. Og så er det også rigtig fedt, at vi kan se på alle skærmene, hvad det er dejligt, hvis man kan planlægge, hvornår man har tænkt sig at købe mad i kantinen. Ja, har du hørt om den Instagram, der anmelder maden? Ja, det føler jeg også, det er meget rart, at man før
man skal huske, når man køber frokost lige ved, hvad der er nede og på første der. Ja, tak. På Ørsted Gymnasium har man nemlig en Instagram-profil, der anmelder dagens ret hver dag fra 1 til 10. Så hvis du gerne vil gå på Ørsted Gymnasium, er kantinen i hvert fald ikke noget, der skuffer. Kilder alle de rigtige steder, ikke? Altså. Mega fedt indslag om kantinen. Og Lulu, jeg ved jo, at du er rigtig glad for at gå i kantinen. Elsker kantinen, og det er det fedeste sted. Altså, når man kommer om morgenen, og så lige få en varm kop kaffe og en bolle med smør. Og så er frokosten jo rigtig god, hvor man kan få sådan en fed sandwich her. den er rigtig god. Ja, der er jo noget for enhver smag. Også selvom man er vegetar, for der er jo en salatbar hver dag. Og du kan også have din mad med og varme den i tekøkkenet på første sal. Ja, der er nemlig både mikrobølgeovn og elkedel, så du kan også være lidt miljøvenlig og tage dine rester med i skole. Præcis. Ja. Yeah. Det er super lækkert. Det er så fedt. Og nu skal vi videre til vores værter, Celine og Liva. Velkommen tilbage. Sidste år, der trådte den nye gymnasiereform i kraft. Og med den så kom der også det, der hedder 130 timers puljen, hvor man gennem sin gymnasietid skal optjene en hel masse point. Og det kan godt være lidt forvirrende, og derfor har vi taget Mette med, og du er lærer her på skolen. Ja. Mette, hvad er det 130 timers puljen går ud på? 130 timers puljen går i sin enkelhed ud på, at der er blevet taget en pulje timer fra alle fagene. Og puljet i den her 130 timers pulje, og så er det sådan en individuel timepulje til jer elever, hvor I kan udvikle nogle talenter, I kan lave mere af det, I interesserer jer for, eller I kan arbejde på nogle af de ting, som I måske kan blive bedre til. Ja. Ja. Og de her point, er det nogen, man kun optjener i undervisningen, eller er det også udover? I har jo nogle obligatoriske ting, som I skal igennem alle eleverne, læselyst og skrivekurser i dansk og matematik. Men derudover så kan I vælge ud fra en forskellig række aktiviteter, blandt andet at deltage i livestreaming, åben hus, udvalg, eller gå på sprogcamps, eller foredrag på universiteterne, science og saftevand. Ja. Så det kan både være noget meget fagligt, og det kan være noget mere sådan interessebaseret. Ja. Nu har vi jo faktisk også lige haft et udvalg åben. Og udvalgene er jo blandt andet også nogle af de steder, hvor man dels, som du også nævner, kan få lov til at udleve sine interesser, men man optjener jo også point, så man kan jo sige, at det er en win-win-situation. Ja. Har du egentlig andre tilføjelser i forhold til at med 130 timers puljen? Jeg synes, at man skal se 130 timers puljen. Jeg ved, der er mange elever, der synes, at den er besværlig og svær at holde styr på, og måske ekstra ting. Jeg tror, det er vigtigt, at man vælger noget, man interesserer sig for, som for eksempel udvalg, eller man også kan se det som sådan en faglig opgradering af nogle områder, hvor man har nogle vanskeligheder. For eksempel hvis man afslutter et fag i 2.G, ja, som man synes er svært, så kan man gå på sprogcamp eller sciencecamp, og så måske sætte sig selv i en lidt bedre situation til eksamen til sommer. Ja. Ja. Og det er jo rigtig godt at vide også for de nye elever, så vi siger tak til dig, Mette. Tusind tak. Og nu skal vi over til vores Angus. Ja. Og tak til værterne og Mette for det der indslag. Yes. Altså, på skolen har vi mange events. En af de største events, det er multiforestillingen. Ja, multiforestillingen er jo meget vigtig, fordi den blander vores forskellige linjer, som vi har. Vi har både musik, mediefag og drama, som alt sammen bliver brugt i multiforestillingen. Ja. Og multiforestilling var jeg selv en del af sidste år, og det er lige meget, om du er scenestræk eller hvad du er. For du kan lige så godt være backstage, så hvis du er scenestræk, så kan du lære noget medie, noget baggrund, noget rekvisitter, noget kostymer, alt sådan noget. Så det er en super spændende forestilling at være del af. Og der er også mange andre spændende arrangementer på skolen, som sådan noget Asta Filmfestival. Og så har vi også et eventudvalg, som også er en del af elevrådet. Som der laver forskellige events, som Super Bowl Night, som også er super fedt. Jeg har selv været til Super Bowl Night en af gangene, og det var ekstremt fedt. Vi spiste både mad og så Super Bowl, som man gør, og var oppe i hinanden, og så skulle man i skole bagefter. Det var helt klart en spændende ting. Og lidt mere til multiforestillingen, så er der også en rigtig fed fest i slutningen, som er virkelig hyggelig. Du lærer rigtig mange nye mennesker at kende, og der er faktisk en multiforestilling i år, som I kan deltage til, som hedder Livretter. Mm. Det handler jo om mad, naturligvis. Det er fra den 6. til den 8. februar, hvis jeg ikke tager fejl. Og I kan købe billetter og være en del af det. Så bare køb jeres billetter lige heroppe, og så kan I se
klip fra multiforestilling lige her. Multiforestillingen er en begivenhed, vi har hvert eneste skoleår, og det er både for 1., 2. og 3. g'er. Og så kan man melde sig til det, man er god til. Altså hvis man gerne vil spille skuespil, kan man være med på skuespilholdet. Hvis man er god til at spille musik eller synge, kan man være med på det hold. Hvis man er god til at danse, kan man være danser i forestillingen. Vi har også et stort backstagehold, både inden for PR og lys og lyd, og så ender det jo ud med at vise den her. Fedt at være der, fordi du lærer nye mennesker at kende. Altså, jeg har lært en helvedes masse nye mennesker at kende tværs over de forskellige klasser og forskellige årgange. Og mange tak for det der klip, hvor vi så lidt om multiforestillinger og hvordan det foregår. Det er i hvert fald en super fed aften, som jeg synes, I alle sammen skal komme og deltage i. Ja, og altså nu har vi tager vi op til værterne, som gerne vil snakke lidt om nogle studieretninger, som har nogle interviews deroppe. Så se mig her. Ja, jeg kan godt. Ja, Og vi, som sagt har vi jo rigtig mange forskellige studieretninger her på Ørestad Gymnasium. Og vi har blandt andet de naturlige, naturvidenskabelige studieretninger. Og vi sidder her med Emily fra 1. Q og yes. Alexander fra 2. D. Ja, og I har jo valgt, ja som sagt, naturvidenskabelige, dog har I lidt forskellige vinklinger på det her. Og Emily, hvis vi starter med dig, ja. Så er du jo forholdsvis lige startet i din ja. Klasse. Hvordan har det været at starte på sådan en her naturvidenskabelige linje? Altså, jeg synes, det har været super fedt. Altså, ja. Jeg har også valgt den, fordi jeg synes, det er noget interessant. Og min klasse, den er bare helt fantastisk, så det kunne ikke være bedre. Dejligt. Ja. Og Alexander, nu går du jo på fysik A, matematik A. Det gør jeg i hvert fald. Og har studieretningen ledt op til dine forventninger, eller er der ting, der er kommet bag på dig? Ja, altså, jeg vil nok sige, at det fedeste er, at da jeg valgte linjen, der var jeg ikke helt, jeg følte mig ikke helt sikker, i hvert fald i fysikdelen. Men jeg føler, at med en linje, der udfordrer en og ja, stimulerer en rent fagligt, så har den virkelig bare styrket min selvsikkerhed i at gå i gymnasiet egentlig. Fedt. Ja, altså Emily, nu er du jo pige på sådan en her naturfaglig linje, og der er jo lidt flere drenge, men hvordan er det at være det, at være pige på sådan en linje? Går det godt? Altså, jeg synes, det er fint. I vores klasse har vi faktisk et flertal af piger. Nå, dejligt. Så det er jo super hyggeligt, men altså, jeg synes egentlig, det er lige meget, om man er sammen med drenge eller piger. Altså, det hele, vi synes jo alle sammen, naturvidenskab er interessant, så det er jo også det, der skiller os ud, men gør, at vi har en masse til fælles. Ja. Ja, og Alexander, nu har du jo som sagt fysik A og matematik A. Ja. Er det udfordrende, også i forhold til lektier? Altså, det er udfordrende, men jeg føler ikke, at der er nødvendigvis er mere at læse i andre fag. Det er måske mere koncentreret om korte tekster med rigtig meget indhold. Men altså, jeg vil ikke sige, at det er super svært. Jeg balancerer selv et fritidsjob ved siden af, og det går fint. Ja. Og nu sidder der måske nogen derude og tænker, åh, matematik A, det lyder helt vildt svært. hvad tænker du om matematik A? Er det svært? Jamen, jeg har også stået for science og fortalt om det hele dagen. Og der er rigtig mange, der sådan, hvis de ikke er så gode til matematik, men de måske gerne vil prøve det alligevel. Altså, jeg føler i undervisningen, at det er oftest, at vi måske får et opgavesæt eller noget med ja, alle niveauer egentlig. Ja. Og at man bliver taget godt igennem det af lærerne, og der er noget for alle, og der bliver taget hånd om den enkelte elev også med hensyn til fagligheden. Og ja, og Emily, jeg har et spørgsmål til dig nemlig, fordi hvordan var det at gå fra den, hvad hedder det, NV, altså naturvidenskabelige, det forløb, man havde i sit grundforløb, til nu at komme over og have, du har jo biotek. Og jeg tænker også, hvad er forskellen egentlig også på biologi og biotek? Altså, fra at gå fra naturvidenskab til at gå til en studieretning, som faktisk har et specifikt holdningspunkt, det er jo meget forskelligt, fordi nu kunne man lidt sortere, hvad er det, jeg har fået af information, og få mere af det, som man egentlig synes er rigtig interessant. Ja. Og det, jeg umiddelbart har fundet ud af, er forskellen på biologi A, kemi B og bioteknologi. Det er, at i bioteknologi, der bliver det hele ligesom rusket lidt mere sammen. Det er som om, du får kemien og biologien samtidig. Mm. Sådan, så du ikke lige skal stå og linke det sammen bagefter og tænke, nå, så det, jeg havde om i kemi,
det handler faktisk om noget af det samme, som jeg havde om biologi. Her der får du det ligesom bare serveret samtidig. Fedt. Og Alexander, har du nogle tips til eventuelle science-elever, der tænker, at de godt vil have en naturvidenskabelig linje? Jamen altså, så udfordring op, og bare føl dig sikker i, hvad du gør, fordi det værste, man kan gøre, det er at føle sig usikker og sidde og tænke, at man ikke rigtig tør spørge læreren, eller tør at gøre sig sårbar og spørge sine venner og sine medelever om, forstår du egentlig den her opgave, og kan du hjælpe mig med den? Altså, det får man virkelig noget ud af at gøre, og hvis man kan få sig selv til det, man kan få sig selv til at spørge om hjælp, så der ligger virkelig gode ting i det. Ja. Ja. Tusind tak til jer to. Det har været rigtig dejligt at have her, og vi skal over til vores anchors. Så. Vi nåede simpelthen slet ikke din Instagram, for vi fik at vide, nu skal I sende videre til anchors. Nu ser du min Instagram. Ja, det er. Men det er også noget med, din er en papegøjelinje, ikke? Hvad er det, det betyder? Altså, det er en papegøjeklasse. Det betyder altså, at klassen er blandet med en man hedder samfundsfaglig linje, en sproglig, supersproglig klasse. Det betyder, at der ikke var nok til at lave en hel klasse med supersproglig og en hel klasse med musik, så de blandede dem. Det viser også, hvor meget OEG virkelig prøver at skaffe klasser til alle. Ja, og det er jo en af de spændende ting. OEG optager næsten alle, eller alle de andre år har de optaget alle på deres første prioritet, så jeg synes helt klart, at de skal søge ind, hvis OEG er noget for jer. Ja. Så nu vil vi gerne sende videre til vores reportere, som har lidt mere til jer. De har fanget en elev derude, som gerne vil fortælle lidt om deres oplevelse på OEG. Kan I lige hurtigt fortælle lidt om det? Ja, kinesisk det er et A-fag, og det går ud på, at vi lærer om kinesiske tegn, deres lydsprog, og så at snakke basalt kinesisk. Ja, det er rimelig meget bare det. Yes. Hvad fik jeg til at vælge kinesisk? Jeg troede, det ville se godt ud på TV. Ja, det var bare egentlig af ren interesse. Jeg har altid interesseret mig ret meget for Kina, så tænkte jeg, det kunne være en mulighed. Er det svært? Måske lidt i starten, men når du bliver introduceret til det, så er det en del nemmere, når man forstår sådan grundreglerne. Jeg har hørt en lille fugl synge om, at der slet ikke er noget grammatik i kinesisk. Passer det? Det er så rigtigt. Ja. Kan I sige noget på kinesisk? Wojiao, Selma. Hvad kan du sige? Wojiao, Marta. Tak for det. Tak. Og det lyder i hvert fald, som om de har haft en fed oplevelse på EG. Ja, det gør det i hvert fald. Og nu sender vi faktisk videre til vores newsdesk, som er klar med nogle flere facts til jer. Ja, nu har vi jo set folk, der er gået rundt på skolen og kigget på de forskellige studieretninger. Og det er altså efter grundforløbet, at man skal vælge en studieretning. Og der er fire overordnede studieretninger, som man skal forholde sig til, og det er kunstnerisk, sproglig, samfundsfaglig og naturvidenskabelig. Lige nøjagtigt. Og det der jo er så lidt særligt ved Ørestad Gymnasium, det er, at vi har en mediefagstudieretning, hvor der er mediefag på A-niveau. Og det er der jo faktisk kun tre skoler i Danmark, der har. Ja. Og Siv, hvad tror du, at man skal tage højde for, når man skal vælge en studieretning? Jo, altså jeg tror egentlig, det er rigtig vigtigt, at man går på en studieretning med nogle fag, man synes er sjove, fordi ellers så holder man sgu ikke så længe. Så hvis man er engageret, så bliver det bare meget sjovere at gå i skole. Det gør det. Og nu skal vi tilbage til vores anchors. Okay. Ja, og så tak til vores newsdesk derovre for det indslag. Nu skal vi så videre til noget lidt andet. Vi skal tilbage igen og kigge på, hvordan er det egentlig at starte på Ørestad. Ja, hvordan var det egentlig for dig? Ja, jeg ved i hvert fald, at jeg havde en fed oplevelse med at starte på Ørestad. Men nu har vi et lille videoklip fra nogle andre, som startede på Ørestad, og ser vi, hvordan det er. Værsgo. Der blev rigtig stresset, der var så mange nye ting, og så, men jeg tror, jeg kom godt ind i et godt tempo. Skolen er rigtig stor, så jeg skulle ligesom vende mig til,
hvor lokalerne lå henne. Men jeg vil sige, at man helt klart vender sig til det. Nu føler jeg bare, at det er en del af min hverdag, jeg stiller over dig nu. En af de største ændringer, jeg synes, der er fra 9. til gymnasiet, er, at man er meget mere selvstændig og har flere muligheder. Det er mere frit her. I folkeskolen, altså i 9. der var der sådan, der var en plan, som du skulle følge, at du skulle gøre det her, og så efterfølgende skulle du gøre noget andet, men her har du sådan lidt mere frihed. Den største forskel og ændring, som jeg sådan har oplevet, det var nok, at hvor mere seriøst det blev, og hvor mere, altså, hvor meget lærerne ligesom blev mere sådan engageret i det, du lavede. Niveauet er højere. Der er mere frihed og ansvar. Lærerne på gymnasiet gør, at de vil gerne have, at du ligesom står på din egen ben. Et råd, jeg godt kunne have brugt, det var, at man skal prioritere sin tid rigtig meget. Ellers så drukner du, og det skal man ikke. Bare starte med at være dig selv, fokusere på det sociale, og så fokusere på skolen, og ligesom komme godt ind i det. Og så vil det nok også, at man skal ligesom sådan blive klar over, at dit snit vil falde, så du ikke får et stort chok, for det gør jeg i hvert fald, tror jeg. Jeg vil gerne have fået at vide, hvor meget tid afleveringen egentlig kræver. Fordi ikke nok med, at man har sin egen lektie sammen, men også afleveringer. Og der er mange af dem, og der kommer kun flere af dem. Så i hvert fald prioritere sin tid, selvom det kan være svært, når man har startet på gymnasiet. Og der er mange nye mennesker at lære at kende, og nye slags begivenheder, man gerne vil med til. Og en hel masse fester og alt muligt. Så det synes jeg i hvert fald, at man skal passe på med, hvad man bruger sin tid på. Fordi gymnasiet er her, altså det er ikke kun for at hygge sig og have det sjovt, det er altså også for at lære og blive student en eller anden dag, forhåbentlig. Det hårdeste, det er nok afleveringer, det vil jeg sige. Du har afleveringer rimelig tit. Mit tips til dem, som er sådan nyankommende første G'er, det vil nok være, at de bare skal slappe af og så bare roll with it, altså go with the flow, virkelig sådan. Jeg er sikker på, at det er det, de gerne vil, og føle sig trygge og føle sig godt tilpas i deres klasse og deres gymnasie. Og så bare slappe af, eller være med at tænke for meget over karakteren i starten. Man skal melde sig ind i alt, hvad der er, melde sig ind i. Være åben. Snak med alle. Skabe nogle venskaber på tværs af klasserne, på tværs af overgangene. Det er det vigtigste. Altså, jeg vil sige, at være så socialt som muligt og tilmelde sig til en masse ting. For eksempel elevrådet, eller multiforestillingen, eller nogle udvalg, vi har som Amnesty og LGBT, fordi jeg synes, at man lærer endnu flere mennesker at kende, når det er, man melder sig til de her ting, og det sociale er jo også rigtig, rigtig vigtigt. Eksempelvis så er jeg med elevrådet, og det hjælper mig virkelig, virkelig meget med at lære en masse nye mennesker at kende. Jeg er rigtig glad for gymnasiet. Det giver, at det har åbnet så mange muligheder for mig, og skabt så stort netværk for mig, jeg får så mange gode venner, også fra andre gymnasier, og fra både på første og anden G'er og det hele. Og tredje G'er selvfølgelig. Så det er virkelig fedt. Det bedste ved at starte på Ørsted Gymnasium, det er sammenholdet mellem både sin egen klasse og de andre årgange og de andre klasser, sådan på tværs af linjerne, og det er virkelig godt sammenhold, der er her. Og det åbne miljø på gymnasiet, det gør det meget mere frit, og men føler, at selvom du har samme timer som på folkeskolen, eller måske mere, så føles det ikke lige så langt, fordi det virker meget mere åbent og fredeligt. Det er en stor skole, og der er virkelig, virkelig mange fede elever. Vi er mange elever, og man kan ikke undgå at få en masse gode venner. Det bedste, det er nok, at det er så anderledes end det, man er vant til. Altså, man har gået i folkeskole i 10 år, ikke? Og så kommer man til det her, det er noget helt andet på mange måder. Altså, bare forandringen, det er nok det bedste. Og der var lidt fedt insight om, hvordan det er at starte på OEG. Ja. Altså, da jeg startede på OEG, synes jeg, det var meget fedt. Det var lidt akavet selvfølgelig, men man vender sig virkelig til det. Ja, altså, jeg startede også på OEG sådan lidt uden noget viden. Altså, jeg var i hvert fald ikke til åbent hus, ligesom I i hvert fald er. Jeg sad over i USA og vidste ikke rigtig noget om skolen, så
Da jeg først startede, var det lidt en surprise for mig. Altså, jeg er heller ikke til åben hus, men jeg ved dog, jeg har nogle venner, der var, og de sagde, at det var vildt fedt, og de lærte rigtig meget af det, så jeg håber også, at de har lært rigtig meget af den her åben hus. Jeg har i hvert fald nyt godt af at sådan opleve skolen sådan bare generelt. Altså, det er jo en fantastisk skole at gå på, og det er super sjovt. Ja. Altså, min første dag var godt nok spændende og lidt nervøs, men når man bare kommer over i byparken og lærer nogen at kende og sådan noget, så er det slet ikke noget problem. Så er det faktisk en super fed skole. Det er jo altid lidt forvirrende med det nye system her på skolen med de store trapper og de mærkelige lokaler og sådan noget. Men man lærer det ret hurtigt, og det er ret fedt, når man først har lært det. Ja, det er jo også en virtuel skole, som gør, at vi ikke behøver at have så mange bøger med. Vi skal egentlig bare have en computer med i skolen. Så der får du heller ikke nogen rygproblemer der, så det er endnu en god grund til at starte på Ørestad. Ja, selvfølgelig. Og jeg synes i hvert fald, det var fedt med de mange events og sådan noget, der var tidligt der på året, som man kunne lære hinanden at kende. Men ja, i hvert fald, så vil vi sætte over til vores reporter nu, så har vundet nogle mennesker. Så se med her. Hej, mit navn er Gaia, og jeg står her sammen med Emilie og Elisabeth fra 3. N. I er med i India Student Exchange Program. Kan I fortælle lidt om, hvad det er? Ja. Altså, det er et program, hvor at vi har nogle udviklingsstuderende fra Indien, som besøger os, og så er vi så også i Indien og besøger dem. Så her i maj i foråret sidste år, der kom de og besøgte os, og ligesom boede hos os privat i 4 dage. Og så i efteråret her i oktober, der har vi så været i Indien og besøgt dem, som en del af vores studietur. Og ja, så har vi også boet privat hos dem, og så også bare oplevet Indien som klasse. Ja, og hvad koster det så at være med i sådan noget? Jeg kan regne ud, det koster noget, og, når I skal ud og rejse og sådan nogle ting. Det er ikke billigt i hvert fald. Hvad koster det omkring de 8-9.000 at komme på den her tur? Ja, men så får man jo også en oplevelse. Men hvorfor er det, at I er medlem af det her? Det er jo vores studietur på vores linje, på vores samfag, engelsk og linje, og så er det, at man kommer ned og møder nogle nye kulturer og sætte lokalt, både når det er, man bor hos sin værtsfamilie, og så også så mere turistagtigt, hvor det er, så kommer de også her og møder vores kultur, så der er lidt mere kultur med i det. Ja, og hvad mener I, at det gør for Ørestad Gymnasie, at man kan melde sig til det her? Altså, det gør vel lidt, at fordi man kan godt have altså globalisering og lære om det i skolen, men det er bare noget helt andet at opleve det på egen hånd. Og altså inderne, de var ligesom også her og var med i vores skole, og jeg synes bare, det er meget spændende, at de ligesom, vi kan være med til at skabe nogle connections mellem lande. Ja, og hvorfor har I to så helt personligt valgt det her? Altså, det er jo en del af vores studieretning. Det her, det er vores studietur. Ja, det sagde du godt. Ja. Så vi har faktisk ikke selv valgt det, men vi har lært rigtig meget om det, hvilket har gjort, at man er blevet meget mere interesseret i det, hvilket man ikke rigtig havde regnet med. Nej. Fordi det er et vidt forskelligt land i forhold til, hvad vi er. Mm-hmm. Altså en vidt forskellig kultur og sådan noget, så det er ikke, man regner ikke med det spændende, men når man lærer om det, det er faktisk super spændende. Ja. Yes, jamen det vil I klart anbefale, kan jeg mærke. Og det vil jeg også, det lyder ekstremt spændende, så tak til jer. Tak. Ja, og tak til Gaia for det der spændende indslag fra nogle andre elever, som har været her på EG. Yes. Nu skal vi over til noget lidt andet. Ja, vi skal. Vi skal snakke om changemaking. Changemaking. Vi skal ikke snakke om newsdesk. Men først skal vi lige snakke lidt om, newsdesken. Newsdesk. Ja, og hvis du har været på besøgsdag her i dag, så tænker du måske, at skolen er rigtig stor. Og det er faktisk sådan, at vi har været ude og tælle for jer, hvor mange trin der er på den store trappe i midten af bygningen. Og der er simpelthen 124. Ja. Det er mange. Det er rigtig mange. Det er rigtig mange, ja. Og hvis... Ja. Altså, man er nødt til at have nogle gode lårbasser, hvis man skal op på fjerde og have fysik eller kemi. At man skal sgu spænde i ballerne, ellers så går det ikke. Præcis. Nej. Og pauserne i skoletiden er jo sådan forholdsvis korte. Vi har et kvarters pause om morgenen, og hvis man er lidt morgensulten der og lige har brug for en banan eller sådan noget, så har vi også undersøgt, og det tager 1 minut og 53 sekunder at gå fra første sal til Netto. Så man kan altså sagtens nå i Netto. Ja. Og hvis du skal over til Netto, så kan du jo se den lille ø, vi har derude, og den kalder vi alle sammen for den glatte snegl. Præcis. Og den er rigtig glat. Den er super glat, så man skal altså passe på, hvis man skal over til Netto om vinteren, og der måske er lidt is på. For vi har oplevet flere gange, at der er nogen, der er faldet i med
taske og computer og jakke og hele muligt tøj. Og det er altså ikke særlig sjovt. Ja. Det er slet ikke sjovt. Og han havde det rigtig nederen bagefter. Ja. Og den her, den glatte snegl, det er der faktisk også et udvalg på Ørestad, der handler om. Og det projekt hedder Den Glatte Snegl, og det er altså i elevrådet. Så det her udvalg, det sørger for, at Den Glatte Snegl får et underlag på, så den ikke er lige så glat om vinteren. Ja, og så falder man ikke i vandet. Præcis. Og apropos glat, så kan man jo faktisk, hvis man skal skynde sig ned, så kan man jo rutsche hele vejen ned ad trappen. Præcis. På galenderet, dog ikke fra første sal til, ja, hvad hedder kantinen. Sådan noget. Det vil i hvert fald gøre lidt ondt. Ja. Yes, og nu skal vi videre til vores ankers. Tak til Siv og Lulu for det lille indslag. Nu skal vi over til noget lidt andet. Vi skal over til at snakke om det changemaking, som jeg nævnte før. Ja, og changemaking, det er jo sådan lidt specielt ting, vi gør her på OEG. Ja, det er jo, vi er, som OEG er medlem af en række skoler, som går ind for det her changemaking-program. Og det handler egentlig om, at eleverne de skal gøre en forskel på skolerne, og skolerne de tager imod de her forslag, som eleverne kommer med. Ja. Og altså det vi gør i år i hvert fald, var at gik ud og arbejdede, tjene nogle penge, og så sende pengene sådan set til Grønland, var det? Ja, det er det, vi kalder for OD i dag. Det er der, hvor eleverne så går ud og arbejder og gør nogle ting for nogle andre. Og det tager vi stor del i, fordi at vi her på IG prøver at hjælpe andre. Også, vi har også nogle, for eksempel har vi også indsamlingscafé her på fredag, hvor vi også indsamler penge til Danmarks indsamlingen. Så det er endnu en changemaking ting, vi gør. Men I kan se mere om det i den her video, som kommer lige her. Det at lære noget er vigtigt, både i dansk, matematik og samfundsfag. Al den her viden, som vi kun får i gymnasierne, er vigtig. Men bare fordi vi har den, betyder det ikke, at vi får brugt den. Og tilbage står så problemerne. Derfor lærer vi på Ørsted Gymnasium at bruge vores viden til at løse problemerne. At gøre en forskel og blive en ægte changemaker. Men til at starte med, kan det selvfølgelig også være bare at hjælpe med lektierne. For eksempel her, så skal vi lave et andet kvartal. Ud af lektier, vi får her. Virkelig mange andre kvartal. Ja. Og så var der et super fedt klip fra changemaking-programmet der. Ja. Altså, her på OEG har vi vores samling. Ja, det er jo det, vi tager del i. Vi er anchors på samling, og vi har et helt andet crew, som sidder omme bagved os og laver alt det tekniske arbejde. Ja, og så har det gør sådan set, der er alt det hårde jo. Ja. Vi sidder bare og snakker. Så vi har vores værter og sådan noget, og nu skal vi se et lille klip, hvad de egentlig er, hvad det egentlig er, de sidder og laver omme bagved os. Så se med her. Jeg er bag om den livestream, som I er i gang med at se. Det ser måske ikke super kompliceret ud, men tro mig, der ligger meget mere bag. Følg med! Hej med jer. Hvad sørger I for på den her livestream? Jamen, vi fungerer jo lidt som sådan en pauseskærm med værter. Ja, så vi sørger for at få brugt noget tid der, hvor der er noget tid, der skal bruges, og komme med lidt fun facts og sådan. Jeg er det, der hedder assisterende producer, som er den person, der sørger for, at kameraerne er i orden. Hvad laver I så lige nu? Lige nu der sidder vi og venter på, at vi skal have prøve, så vi skal have nogle ind i os, så vi kan høre, hvornår vi er på, men dem har vi ikke fået endnu, så det sidder vi og venter på. Lige nu hjælper jeg med at få sådan kameraerne sat på plads, så vi kan gøre klar til en øver efter frokost. Og ja, det er sådan snart ved at være done. Vi har lige sorteret nogle ledninger for at ordne det, og vi er snart ved at være klar til øver. Lige nu så er jeg faktisk i gang med at udfylde running order med hvad for nogle mikrofoner, der står herude. Hvad for nogle mikrofoner, der skal bruges til hvem, og hvornår det ligesom er, kan jeg så se. Har I set Anna? Fang Anna. Nu går vi hen til Anna. Hej Anna. Hej. Hvad sørger du for under hele den her livestream? Jamen, jeg er producer, så det er mig, der taler til alle værterne og anchors i deres in-ears. De har sådan nogle små dem, der sidder inde i ørerne. Så trykker jeg på den her knap, og så nu kan de faktisk høre, hvad jeg siger. Og så kan jeg sige til dem, hey, I på lige om lidt, eller husk at smile lidt mere, eller give dem nogle kommentarer, ikke? Og så holder jeg styr på running orderen, hvor jeg hele tiden skifter videre fra det ene til det andet, ikke? Jamen, jeg er jo chefredaktør, så det er mig, der sidder og laver running order og sørger for, at
vi får lavet alt, og at det hele bliver planlagt, sådan så vi har noget at vise. Mm? Hvad laver du så lige nu? Lige nu der er jeg på vej ned for at købe noget mad. Jamen, lige nu der sidder jeg faktisk og danner mig et overblik over running orderen. Den skal være helt perfekt, så at den er klar til, når vi skal køre. Vi holder nogle prøver om lidt. Glæder du dig? Jeg glæder mig vildt meget. Jeg tror, det bliver mega sjovt. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg tror, det bliver rigtig sjovt. Jeg håber, vi bliver færdige og bliver klar. Helt vildt. Det bliver så hyggeligt. Ja, jeg tror, det bliver skide hyggeligt. Det er sådan en god marker, vi har her, ikke? Ja, det bliver mega fedt. Det bliver super sjovt. Første gang jeg er med, så jeg glæder mig til at se, hvordan det foregår, og så hvordan det kommer til at gå. Jeg synes, det lyder spændende. Det er også derfor, jeg er her, ikke? Jeg glæder mig. Det bliver sjovt. Ja. Glæder du dig? Ja. Ej, hvor hyggeligt. Okay. Tak. Yes, håber virkelig, at I nåede det her fede indslag, faktisk. Håber også, at I inspirerede jer lidt til at blive en del af samlingen en dag, og sådan der. Virkelig blive en del af vores sammenhold, som vi har her, for vi elsker virkelig hinanden, vi elsker at hænge ud med hinanden og elsker at lave det her. Ja, hvis I tager Ørestad som gymnasium, så vil I helt klart opleve flere af de her udvalg, ligesom samling, som har et helt fantastisk samarbejde og kan lave de her helt unikke ting, som man ikke ville kunne gøre på andre gymnasier. Så det er helt klart en af fordelene ved at vælge Ørestad, og det synes vi helt klart, at det skal tage højde for. Vi har endnu en rapport, som har taget fat i nogle nye elever, så se med her. Ja, jamen jeg står her sammen med Henrik fra 3. I, og du er en del af det her unge mentor, Henrik. Kan du fortælle lidt om det? Ja, unge mentorprojektet går ud på, at unge mennesker giver vejledning til andre unge mennesker på skolen, om hvad det vil sige at have gode studievaner og hjælpe dem med det. Det er ikke 12-taleseleven, der sidder og forklarer en 0-2-elev om hvad det vil sige at være en god elev. Det handler om elev til en elev, der snakker om, hey, hvor er det lige, det går galt, og hvordan kan vi hjælpe dem med, at det bliver bedre? For fælles mål om, at alle har det godt her på skolen. Og føler man ikke lige for en unge mentor, har vi også voksne, kyndige mennesker til at hjælpe os. Hvorfor mener du, det er vigtigt at have sådan her udvalg på skolen? Det her udvalg på skolen er rigtig vigtigt, fordi at det gavner alle. Det gavner det kollektive studiemiljø. For hvis man ikke har ordentlige studievaner i forhold til gruppearbejde, så rammer det ikke kun en selv, men også andre elever i ens gruppe. Så du er en af dem, der hjælper de andre unge med at få styr på deres studievaner? Ja, det er jeg. Hvorfor har du meldt dig ind i det her udvalg? Jeg har faktisk ikke meldt mig ind. Jeg blev spurgt af Morten, som står for det, om jeg ikke kunne have lyst til det, for han så, at jeg havde de kompetencer, jeg skulle bruge til at hjælpe andre. Og så sagde jeg, det vil jeg gerne, fordi jeg gerne vil hjælpe andre. Jeg ser, at jeg har noget, jeg kan give videre til andre, som folk kan få gavn af. Og det er skide dejligt, at jeg kan give noget til andre, som de får gavn af. Det lyder vildt, og det lyder som et vildt udvalg. Ja. Tusind tak for det, Henrik. Selv tak. Og tak til Julie for det der lille indslag. Nu skal vi videre til Newsdesk, som har endnu et indslag om nødvikket. Så se med her. Ja. Ja, og det er jo også sådan, at når man er ung og går i skole, så bruger man rigtig meget energi. Og det kan altså være lidt vanskeligt, hvis man bliver rigtig træt og sidder i timerne og falder hen. Så vi har fundet nogle gode bud på snacks. Ja. Lulu, hvad har du? Jeg har her, der har jeg Pink Lady æbler. Og de er altså rigtig gode. De er lidt sprøde, saftige, og der er altså... Det er bare rigtig godt, sådan en god snack lige at sidde, men man kan også spise den hurtigt. Ja, så hvis man lige napper et æble i en andet modul, så burde man være klar til at have hjernen i gang, så man kan fokusere på noget matematik eller hvad man nu vælger. Ja, hvad har du, Siv? Jeg har nogle gulerødder også, og gulerødder igen, ligesom æbler. Bare så god en snack her. Altså, jeg tager ofte mig selv lige at gå over den gattesnegl til Netto og lige købe en pose gulerødder, fordi det er så nemt at have med rundt, og lærerne siger ikke så meget til, hvis man spiser dem i timerne. Og du kan skaffe det på 2 minutter, ligesom mysli-kiks. De er også rigtig gode, fyldt med altså alt muligt godt fra havet, ikke? Ja, og det er måske, hvis man er lidt mere til den søde tand, og man sidder der i tredje modul, og ved at gå lidt sukkerkold, og ens lærer bliver lidt ved med at råbe en, så tager man lige sådan en havrekiks, og så er man klar igen. Vi har også fundet noget helt bemærkelsesværdigt i dag. Vi har fundet blå chips. Og de har sådan en rigtig fed, sjov farve. De er sådan lidt violette i det. De smager faktisk rigtig godt. Ja, så kan det være, at man lige kan summere sin lager med nogle blå chips. I stedet for æbler, som man gjorde i gamle dage. Så lige giv dem en pose blå chips, altså så karaktererne der, de ryger bare i vejret. Lige nøjagtigt. Og nu skal vi vist tilbage til vores Ankers, Sofus og Matti. Ja, det er super fedt indslag over for vores newsdesk. Altså,
alle de her snacks, som de nok har købt over i Netto og sådan noget. Det er jo vildt fedt, altså, at man bare lige kan nå derover og købe sådan nogle lækre snacks. Altså, Origins location er også meget god. Ja. Der er Fields lige herovre, der er Netto, der er noget fedt kebabsted og masser der af mad. Der er det hele. Altså, vi elsker mad, også tror jeg i hvert fald. Vi er tit på Sunset, hvor jeg også arbejder. Vi elsker mad. Så mad fedt. Ja, mad fedt. Nu skal vi videre til et klip, som var om OEG. Ja, og det skal vi se nu. Velkommen til Ørestad, et gymnasie præget af moderne undervisningsmetoder og ingen brug af fysiske bøger. Det faglige er lidt mere specielt på Ørestad. Det er sådan, at vi har tre forskellige læringsmiljøer. Vi har sådan, der hedder gruppemiljøer, vi har normale klasselokaler, og så har vi også noget plenum. Og det der er med de her lokaler her, det er, at man faktisk har muligheden for at bevæge sig frit. For eksempel kan man gå fra den normale læring, hvor man lærer noget af ens lærer i et lukket lokale, hvor man får normal læring. Og så går man over til gruppemiljøerne, og derefter begynder at lave gruppearbejde, hvor man så arbejder med firemandsbord eller et eller andet. Og det fungerer faktisk super fedt, fordi på den måde så har man faktisk mulighed for at gå fra noget active learning, hvor man lærer noget indlærte ved behørelse, men til så går hen faktisk at lave noget active, hvor man sidder og diskuterer og har mulighed for at vende emnerne med hinanden. Det sociale liv på EG synes jeg fungerer rigtig godt. Alle har et rigtig godt bånd til hinanden, og vi sørger rigtig meget for, at folk kan komme udenfor. Elevrådet er begyndt at lave sådan sportsaftener på en lørdag for eksempel, og vi hører, der kommer til at være mange andre ting, som lektiecaféer i weekenden, bare sociale arrangementer, hvor alle kan komme og ligesom mødes. Det vi laver i elevrådet, det er, at vi lytter til, hvad resten af eleverne på skolen gerne vil have, vi skal gøre. Og så prøver vi at lave nogle tiltag, som så kan ændre skolen, så den passer bedre til eleverne. Så for eksempel har vi lavet en elevlounge, fordi der var et ønske om, at der skulle være et sted på skolen, hvor man kunne hygge sammen med sine venner efter skolen. Og så også bare små ting, som sådan, vi manglede et sted at hænge vores jakker, når man var på toilettet. Så vi har også fået knager på dørene og sådan noget. Så både store ting og små ting er noget, som elevrådet kan tage op, hvis det er noget resten eleverne ønsker. HIG Events arrangerer både festerne og caféerne her på skolen. Der er cirka 5 fester om året. Det varierer lidt år for år med forskellige temaer. Det kan være ravefest eller farvefest. Så har vi DJ's på hele aftenen, og nogle gange har vi også fået kunstnere ud, der har givet på numre eller to. HIG Events er en virkelig god mulighed for at snakke med rigtig mange, og det samme til festerne og caféerne. Så ja. Tak til vores til det der klip. Det var et super fedt klip, så hvor vi lige så lidt om Ørestad Gymnasium. Nu skal vi over til vores newsdesk igen for at se, hvad de nu har fundet på denne gang. Så se med her. Altså, jeg skulle spille. Jamen, jeg vidste ikke, hvad du... her til åbent hus i aften, så har du måske undret dig over, hvorfor der har gået en stor gris rundt. Og det er fordi, at årets multiforestilling handler om mad. Yeah. Og den hedder nemlig Livretter. Og det er altså derfor, der går en stor gris rundt. Og Lulu, du har jo været med til multiforestillingen, ikke? Det har jeg, og det er super sjovt, super godt initiativ, og man møder sindssygt mange nye mennesker. Og på en helt ny måde. Det er så langt. Ja, så hvad synes du, hvad var du med på? Du var danset, gjorde du ikke det? Jo, jeg stod for dans sammen med Maja og en, der hedder Samia. Og vi stod for ligesom at koreografere og koordinere det hele, og sørge for, at scenografien var i orden. Ja. Hvor lang tid brugte I på det? Det kan jeg faktisk ikke huske. Vi brugte forholdsvis lang tid på det, tror jeg. Og så optrådte vi lige før jul. Ja, så man skal altså regne med at bruge lidt tid på det. Men man får jo 130 timers pulje point, når man er med i multiforestillingen. Ja. Og ja, det er jo det nye... som gør, at man er nødt til at opfylde, inden man kan få sin hue på. Ja. Ja, og nu skal vi videre til vores reporter, Julie. Yes, jamen jeg står her sammen med Nina, som er en af vores måske kommende elever på Ørestad Gymnasie. Nina, hvad har du været rundt at se i dag? Jeg har været rundt at se de fleste af tingene sådan set, fordi
Jeg har ikke rigtig en idé om, hvem jeg skal være, men jeg har nogle ting, jeg interesserer mig for. Og jeg har også sådan været nede og kigge rigtig meget på billedkunst, og jeg er meget positivt overrasket, fordi at der stod, man fik informationer selvfølgelig fra jeres sådan, webside, men man fik meget mere at vide herover om hvad det egentlig var, og alt sådan noget. Yes, jamen, vi har jo mange kunstneriske fag at vælge imellem. Er det billedkunst, du tænker, der lige, det er lige det, du skal vælge? Ja, og så tænker jeg også ret meget på mediefag. Det lyder også noget, som kunne passe mig. Yes. Har du tænkt noget over studieretninger måske? Jeg har tænkt igen lidt over samfundsfag og måske også mediefag som studieretning. Mm. Har du fået nogle gode snacks? Ja, jeg har så været lidt uheldig at komme her ret sent, så der er ikke så meget tilbage af chipsene desværre, men nu har jeg så taget det, der var. Åh, mand. Men ellers så har du set det, du ville. Har det ledet op til dine forventninger? Jeg vil sige sådan, det har faktisk været mere end det, jeg havde forventet. Så jeg er meget positivt overrasket, at jeg kommer herover. Ej, hvor fedt. Har du været ude at se på nogle andre gymnasier? Egentlig ikke, fordi for det meste så var det orienteringsløb, de lavede. Og det er ikke så fedt, fordi så skal man lige ind og registrere sig og sådan noget. Så det er meget dejligt, at man bare kan komme herover, når der er åbent hus og få så meget at vide. Ej, hvor fedt. Men jeg håber i hvert fald, du har fået det ud af din aften, som du vil have. Og tusind tak, fordi du vil være med, og tusind tak, fordi du kom med. Endnu et klip fedt fra Julie. Endnu en fed rapportage, hvor vi hører lidt om et andet perspektiv her på Ørestad. Nu skal vi videre til noget lidt andet. Vi skal tilbage til starten og kigge lidt på, hvordan det er at starte på UG. Så vi har en lille video til jer. Så se med her. Der blev rigtig stresset, der var så mange nye ting og så, men jeg tror jeg kom godt ind i et godt tempo. Skolen er rigtig stor, så jeg skulle ligesom vende mig til, hvor lokalerne lå henne. Men jeg vil sige, at man helt klart vender sig til det. Nu føler jeg bare, at det er en del af min hverdag, jeg stille og roligt, der er ikke noget. En af de største ændringer, jeg synes, der er fra 9. til gymnasiet, er, at man er meget mere selvstændig og har flere muligheder. Det er mere frit her. I folkeskolen, altså i 9. der var der sådan, der var en plan, som du skulle følge, at du skulle gøre det her, og så efterfølgende skulle du gøre noget andet, men her har du sådan lidt mere frihed. Den største forskel og ændring, som jeg sådan har oplevet, det var nok, at hvor mere seriøst det blev, og hvor mere, altså, hvor meget lærerne ligesom blev mere sådan engageret i det, du lavede. Niveauet er højere. Der er mere frihed og ansvar. Lærerne på gymnasiet gør, at de vil gerne have, at du ligesom står på din egen ben. Et råd, jeg godt kunne have brugt, det var, at man skal prioritere sin tid rigtig meget. Ellers så drukner du, og det skal man ikke. Bare starte med at være dig selv, fokusere på det sociale, og så fokusere på skolen, og ligesom komme godt ind i det. Og så vil det nok også, at man skal ligesom sådan blive klar over, at dit snit vil falde, så du ikke får et stort chok, for det gør jeg i hvert fald, tror jeg. Jeg vil gerne have fået at vide, hvor meget tid afleveringen egentlig kræver, fordi ikke nok med, at man har sin egen lektie sammen, men også afleveringer, og der er mange af dem, og der kommer kun flere af dem, så i hvert fald prioritere sin tid, selvom det kan være svært, når man har startet på gymnasiet, og der er mange nye mennesker at lære at kende, og nye slags begivenheder, man gerne vil med til, og en hel masse fester og alt muligt, så det synes jeg i hvert fald, at man skal passe på med, hvad man bruger sin tid på, fordi gymnasiet er her, altså det er ikke kun for at hygge sig og have det sjovt, det er altså også for at lære og blive student en eller anden dag, forhåbentlig. Det hårdeste, det er nok afleveringer, det vil jeg sige. Du har afleveringer rimelig tit. Mit tips til dem, som er sådan nyankomne første G'er, det vil nok være, at de bare skal slappe af og så bare roll with it, altså go with the flow, virkelig sådan være sikker på, at det er det, de gerne vil, og føle sig trygge og føle sig godt tilpas i deres klasse og deres gymnasie. Og så bare slappe af, eller være med at tænke for meget over karakteren i starten. Man skal melde sig ind i alt, hvad der er, man skal ind i.
Vær åben. Snak med alle. Skab dig nogle venskaber på tværs af klasserne, på tværs af årgangene. Det er det vigtigste. Altså jeg vil sige, at være så socialt som muligt og tilmelde sig til en masse ting. For eksempel elevrådet, eller musikforestillingen, eller nogle udvalg, vi har som Amnesty og LGBT, fordi jeg synes, at man lærer endnu flere mennesker at kende, når det er, man melder sig til de her ting, og det sociale er jo også rigtig, rigtig vigtigt. Eksempelvis så er jeg med elevrådet, og det hjælper mig virkelig, virkelig meget med at lære en masse nye mennesker at kende. Jeg er rigtig glad for at gå på gymnasium. Det giver, at det er åbnet så mange muligheder for mig, og skabt så stort netværk for mig, jeg får så mange gode venner, også fra andre gymnasier, og fra både på 1. og 2. G'er og det hele. Og 3. G'er selvfølgelig. Så det er virkelig fedt. Det bedste ved at starte på Ørsted Gymnasium, det er sammenholdet mellem både sin egen klasse og de andre årgange og de andre klasser, sådan på tværs af linjerne, og det er virkelig godt sammenhold, der er her. Og det åbne miljø på gymnasiet, det gør det meget mere frit, og man føler, at selvom du har samme timer som på folkeskolen, eller måske mere, så føles det ikke lige så langt, fordi det virker meget mere åbent og fredeligt. Det er en stor skole, og der er virkelig, virkelig mange fede elever. Vi er mange elever, og man kan ikke undgå at få en masse gode venner. Det bedste, det er nok, at det er så anderledes end det, man er vant til. Altså, man har gået folkeskole i 10 år, ikke? Og så kommer man til det her, det er noget helt andet på mange måder. Altså, bare forandring, det er nok det bedste. Og nu skal vi videre til vores newsdesk, som har deres sidste facts. Ja, og vi ser... Ja. Vi vil komme med vores sidste fact, men egentlig så tænkte vi, at det var nemmere, at I faktisk går ind og følger os på sociale medier, eller starter for den sags skyld. Ja, og det der jo er, det er, at alle de fun facts, som du vil have hørt hos os her, dem kommer du altså til at lære, hvis du starter på Ørsted Gymnasium. Ja, og på sociale medier, der kan du følge os på vores snap, som hedder... OEG Snap. OEG Snap, præcis, tak jo. Og du kan også gå ind og følge os på Instagram, som er OEG Gym. Så det er bare at komme i gang. Så takker af for i aften, og vi skal tilbage til vores anchors. Ja. Yeah. Og så siger vi tak for i aften. Tak fordi I så i G-samling, og vi håber at se på Ørsted. Ja, så håber I gerne at starte på OEG og tak fordi tage samling og starte på OEG. Vi håber, vi ses. Medie A, ved du selv? Ja, tag samme fag med dig. Ikke noget det der naturvidenskab. Han er bedre søster. Følg min Instagram.